Velkommen tilbage, mine damer, her til endnu en urelevant podcast, hvor vi i dag skal snakke om rimelig spicy ting. Det kommer vi ind på senere, men først skal jeg bare lige... Er nuggetsen er kommet tilbage? De der på mækken der? Jack, nu afslører du det. Fordi de er fuldt gode. Ja, det er de faktisk. Er spicy nuggets back? Det ved jeg ikke, du nævnte det. Nej, det var ikke det. De er ikke back, Er den sagde spicy ting, og så det første, det var fucking nuggets. Det er sygt, når du er på 75. Ja, jeg skulle lige til at sige, bro, er allerede sådan desperate. Du struggler virkelig bare det over. Jeg kan ikke engang huske smagen af Monster Pepsi Max længere. Ja, det var vand. Det er sygt nok. Hvad dag er du på nu? Det her, det er femte dag. Wow. Det bliver også sådan, det er vildt, fordi jeg så 2-3 minutter af din, der hvor du var ude at gå, og der sagde du jo også, at det kom jeg så først i tanke om dig, at du selvfølgelig har timet det, så du har fødselsdag på din dag, du overstod, ikke? Ja, dagen efter, ja. Ja, dagen efter, 1. maj. Og så var jeg bare sådan, altså 75 dage, det lyder okay, men når man putter det op sådan, for mange måneder, eller sådan. Ja, 2,5 måneder. Ja, det. Så bliver det lige pludselig ret lang tid. Især når man bare tager det sådan en dag ad gangen, så er det sådan, okay, der er stadig lige 70 dage af det, du lige har gået igennem endnu. Men jeg tror også, det er det, der går op for de fleste. Sådan, det var også det, der gik op for Merns, tænker jeg. Ja. Jeg var slet ikke forberedt på. Overhovedet ikke. Nej, det er det. Men ja. Kom ind på senere. Hvad er det, der er spicy, Kraus? Ja, hvad er det, der er spicy? Nå, men det er jo blandt altså, der er bare sådan nogle lidt forskellige ting. Vi skal bare lige hype det lidt op, det vi skal snakke om i dag. Okay. Folk skal lige blive og sådan noget. Man gik altså, efter watch time. Så kommer nu og sådan bliver med at se, det er spicy. Sætter vi på. Ja. Det gør det. Jeg gad godt. Sorry, jeg spicy nuggets. Ja, yeah, fuck, det må de gerne bringe tilbage i McDonald's. Okay, så det er ikke en ting. Nej. Men hvorfor har det været en ting sådan en gang i sådan en kort periode? Jeg tror, det er sådan, det kommer og går lidt. Det var sjovt nok en ting i den Predator-video, der kom op. Præcis. Og ham den ene bestilt. Det kommer jeg også ind på. Han bestilte spicy nuggets. Og det var faktisk også der, jeg kom til at tænke på det. Sådan, jamen, det savner jeg. Men du... Det var samtidig sådan, at fuck, det er så lang tid siden også. Men de havde... Altså, jeg føler, det var en ting sådan om sommeren, og så gik de lidt væk fra, og så kom de tilbage igen. Ja, og så gik de væk igen. Det mener jeg også. Jamen, det var sådan, det har været... Det er sådan come and gone et par gange. Jeg forstår ikke sådan, hvis man har et produkt, der gør det så godt. Hvorfor fanden går man tilbage fra det? Ej, det falder heller ikke. Det minder om den gang, hvor de... Tasty Cheese, for eksempel, var jo på et tidspunkt kun en sådan promotion burger. De havde en periode. Og jeg arbejdede på McDonald's på det tidspunkt, og jeg kan huske dagen, hvor den ikke var der længere. Tasty Cheese. Fuck, det var, altså, jeg blev svinet til, ved at stå bag kassen. Fuck me for? Ja, jeg var faktisk sådan, folk kom hele tiden op, sådan, jeg skal have en Tasty Cheese, men vi har ikke Tasty Cheese længere. Hvad fuck mener I? Undskyld, det er ikke min beslutning, mand. Men for, det var, altså, jeg tror, de opdagede ret hurtigt, den skal bare være en fast del af menukortet. Og det skal være til en 15 kroners pris. Ikke det der 18 og sådan noget. Nej, nu skal I stoppe, Ja. Det var første gang nogensinde, de har sat noget ned i pris. Ja, og det er jeg glad for. Den er god. Den er god. Tasty Cheese, den er god, du. Den er god. Den clear al. Præcis. Ja. Ja. Nå, men ellers er spicy ting. Der ved jeg ikke, om det bliver nuggets, men der er jo sket lidt i fodboldverdenen den seneste uge. Mm-hmm. Og så vores liv, det er også bare så vildt. Så det skal vi også bare ind på. Yes, sir. Det skal I vide om, jo. Vi tilbage. Vandet rammer. Alt det der. Skal vi lige rose vejret? Ja. Det kan vi lige så godt. Det er vi nødt til. Hvis vi shit-talker, det bliver nødt til at bække det op. Det skal vi. 100%. Det er lækkert. Der har været lækkert. Blå himmel, og vi kan også afslutte ved at spille fodboldkamp, hvor det også var, altså det var som om, vi var i fucking april, maj. Det var klasse. Ja, det var virkelig lækkert. Ja. Det er fedt. Det er fedt, når det kommer i februar. Fordi det er sådan, okay, man tager lidt forskud på det. Man har ikke regnet med det, så det er sådan en ekstra god ting. Ja, og det er sådan taget på forhånd, fordi jeg føler også, når man går ind i marts, så sådan, så det der vinterdepression, den er grående. Ja, så går det langsomt ikke, det gør den nemlig. Ja. Får du bare en forårsdepression i stedet for? Let's go. Måske har jeg bare depression, punktum. Det er bestemt en mulighed. Hvis I vil hjælpe os at kurere vores depression, så subscribe. Det er fuldstændig gratis. Og hvis I vil have lyst til at blive medlem, så I kan vende giveaways og støtte podcasten, så vi kan komme tilbage side på, hvor det er endnu varmere. Eller at lave. Nu kommer der jo flere Champions League kampe, snart lidt watch along og sådan noget igen. Ja. Så kan I blive medlem fra 25 op til og med 100 kroner. Så tusind tak til alle, der er medlem. Der er giveaway igen i dag. Så glæder jeg til det. Oha. Og ellers... Så er det bare at komme i gang i en, ja, det ved jeg ikke, vibesene de er jo fine, vi er jo klar til igen at skal sidde på. Ja, jeg tror det bliver sygt kogt. Det bliver den værste oplevelse. Ja, det tror jeg også. Jeg tror kampen det bliver selvfølgelig fedt, og måske også når vi lander dernede, men alt efter kampen er jeg meget nervøs for. Jeg tror også alt op til. Men for kontekst, mig og Matt, vi skal ind og se Arsenal Porto, så når den her podcast ryger ud, så er vi nok lige cirka lige landet. Ja. I Portugal. Ja. Efter at skulle flyve klokken 6 fra København af. Det vil sige, at vi skal med tog omkring... Halv 3 om natten eller et eller andet, ja. Ja, det var 2:30. Ja. Det seneste gik. Så sådan alle rich mennesker har sat et statement og bare sådan fået et hotel over i København.
Men det er vi ikke. Nej, så vi skal have flere medlemmer. Ja. Nej, desværre. Det, for det vil være sygt lækkert, hvis man bare ikke skulle bekymre sig om det. Ja. Fordi ja, det er nok sådan noget med, at vi skal hjem i dag, og så hvis man kan nå at sove og stå op klokken 1 eller sådan noget, for at komme afsted, ramme toget, og så mod København, hvor du er der 4 eller sådan noget. Mm. Og så skal vi flyve klokken 6, eller der står egentlig 6.50 lige pludselig. Ja, så det ene sted står der 6, det andet sted står der 6.50. What? Ja. Det er sådan, når du går ind på Travelink siden sådan flyrejsen fra 6 til det der, men på vores boarding pass, så er det 6.50. Okay, det er lidt, det er sygt noget. Det er lidt scary. Ja, ja, så vi har da bare i god tid. Ja. Og så, ja, så skal vi så... Okay, det er fint nok. Op hele natten. Du kan bare sove 6 timer. Nej. Skal lige mellemlande i Frankfurt. Efter sådan en halvanden time eller sådan noget. Ja. Så det er bare ikke lige det, man magter. Skal vi egentlig også mellemlande på vej tilbage? Det skal vi. Ja. Ja. Frankfurt igen. Så det der med søvn bliver nok ikke rigtig så meget en ting. Så vi lander bare der helt kogt i Porto. Aner ikke, hvor vi skal gå ind. Aner ikke, hvor stor lufthavnen er. Aner ikke, hvor stadion ligger. Aner ikke. Jeg har faktisk ikke engang tjekket op på, hvor langt væk vi er. Jeg har ingenting. Nej. Men vi har også god tid, kan man sige, dernede. Så. Det er rigtigt. Vi kommer ned halve. Men er det ikke noget med din team bagud? Jo, så kampen starter klokken 8. Okay. Portugisisk tid. Det vil sige, at den slutter omkring 10, og vi flyver 6, og jeg går ud fra, at når der står 6, så er det portugisisk tid. Mm-hmm. Så vi har 8 timer, så ja, vi har ikke engang noget hotel nede i Portugal. Det vil sådan, at det kan simpelthen ikke betale sig. Det kan det jo ikke. Men det kan det ikke, fordi at så efter vi har brugt hele dagen og set Arsenal, Porto, så skal vi flyve igen klokken 6 om morgenen efter. Så vi har bare tænkt os at tage direkte ud til lufthavnen, og så bare se, hvad der sker derude. Men, giver mening. Mens jeg skal lave 75 hard. Altså, ja, der er faktisk lidt nysgerrig. Fucking hvad er planen? Fordi jeg kunne, altså, du skal vel nå at lave en eller anden... Nej, du skal i hvert fald nå at lave to udendørs aktiviteter. Jeg skal lave to udendørs, eller en udendørs, men, ja, ja, men det bliver nok bare. Ja. Så jeg skal bare gå 2x45, så jeg håber lidt, at distancen fra hvor man er med Arsenal-fansene til stadion er 45 minutter. Og så ellers så går jeg 45 minutter ud i lufthavnen, fordi der er vi jo sjovt nok god tid. Så tager jeg min bog med. Altså herude i København lufthavn? Nej, i Porto lufthavn. Altså efter kampen. Nå, ja, okay. Fordi jeg færdiggør, når den her podcast slutter, der går jeg bare en omvej hjem, som tager 45 minutter. Og jeg har været op at træne i dag, så det var 2. Mm. Men så i morgen, det bliver sådan, okay, mellem når vi lander, inden kamp, finder 45 minutter. Efter kamp, inden vi flyver, finder 45 minutter. Mm. Og så også bare lige læse 10 sider. Og så, det jeg er mest spændt på, det der at drikke vand. For jeg pisser cirka 8 gange om dagen. og det er nemt, når jeg sidder derhjemme, tager noget vand, ud og pisser. Tager der vand, ud og pisser. Aha. Men når man er i en lufthavn, eller du er nede på et strøg, eller hvad det hedder. Du skal ikke have vinduesplads i hvert fald, så. Ej, det skal jeg sikkert. Bare dernede i Portugal, og du bare... sådan, ja, du skal lige... Det bliver 20 euro, hvis du lige skal bruge toilettet. Ja, så er man hurtigt fattig. Jamen, så skal vi ud og gå. Så skal vi ud og opleve. Men man kan jo sige, op til kampen, der har vi jo også fin tid. Så, sådan, så kunne man da godt lige gå en halvanden time. Eller ja, snilt. Ja, ja. Ej, 45. Jamen, hvornår... Fordi jeg skal jo gå 2x45, men jeg må ikke gøre det samtidig. Nå, så har du tænkt dig at gøre det efter. Ja, fordi jeg må ikke, ligesom for eksempel fodboldkampen den anden dag. Det er 2x45, men det tæller kun som en workout. Så jeg skulle gå senere. Nå, på den måde, ja. Okay. For some reason. Det er en grund til, at den hedder 75 hard. Ja. Og koste lidt spændende, for der kan man ikke lige gå op over disken. Kan du lige scanne den her live zoom? Ja. Snakke ordentligt. Så, men det er en del af det. Det er en del af det. Yeah. Så det bliver en fed tur. Men det er også det, det er jo svært, hvad grænsen går i forhold til junk food. Fordi hvis vi er dernede, og der er sådan et sted inde, hvor vi kan få noget kød og kartofler, så tæller det vel ikke som junk food. Eller hvad? Nej, jeg tror igen, det er med at finde en god balance på en eller anden måde. Altså hvis jeg kan se, at de hiver en eller anden kød op af en eller anden tynde, der var dyppet i olie, skal jeg nok lige tage et skridt tilbage. Ja. Men hvis jeg kan se, okay, der er en sandwich derinde med noget skinke i, så må jeg godt spise det. Ja. Altså jeg skal nok prøve at gøre lidt for dig, men jeg kan ikke love noget. Nej, det... altså det kan godt være, når man har den der lange tur, og man bare ondt i hovedet. Ja. Det kan være, at jeg bare craver det ene og det andet. Eller tredje. Din vlog, det kunne faktisk bare være sådan sund versus usund 24 timers challenge i Portugal. Okay, det den går bang. Den går bang. 1000 versus 10.000 kalorier challenge. Hvis det er det der tilfælde, så skal jeg skal have 2450, så kan du køre 24.000. Okay. Så vi kan bare runde op til 25. Nej, for 2500 og 25.000. Så kan vi det. Det kan du godt. Ja, det kan jeg godt. Klarede det i hvert fald med Malaga. Ja, jeg gjorde det med Malaga, så kan jeg godt gøre det igen. Jamen, jeg er jo kommet hjem, jeg lige skulle tabe mig lidt igen. Men det er fint. Ja. We're on the way back. Fået ramt paddle grind. Paddle grind, fitness grind, det hele. Det hele grind. Ja. Okay. Football grind, jo så også. Også ja. True. Så det ligger nok. Podcast grinden skal vi også i gang med. Det skal vi. Se en uge, hvor der er sket ting. Ja. Noget, vi skal ind på. Noget, jeg gerne vil sige. Okay, jeg har lige noget. Okay. Det er simpelthen, Cross, du har måske et svar her. Ja. Jeg er bare uforstående over for det her. Ja.
jeg drikker meget vand. Ja. Right? Så jeg kan drikke 3,5 liter vand. Hælder jeg det op i en skål på en vægt, så stiger den vægt med 3,5 kilo. Ja. Hvis jeg drikker 3,5 liter vand lige nu, ja, så tager jeg ikke 3,5 kilo på. Nej. Why? Hvor forsvinder det bare hen? Det er jo meget sjovt at gøre, fordi du har faktisk stillet præcis det spørgsmål før. Okay, det giver mig. Havde du svaret der? Der googlede jeg svaret. Okay. Og så fandt jeg en eller anden artikel, og så sad jeg og læste det højt. Og så begyndte du at sige, nej, nah, fuck det er kedeligt det der. Og så gik vi videre. Yeah, okay. Så hvis du rent faktisk havde lyttet efter dengang, og ville have fat i svaret, så havde du jo vidst det. Damn, wow. Men wow. Gør der vi Anders, jeg kan heller ikke huske det. Du skulle lukke her teste om nu. Sådan, du skulle bare have sagt, altså sådan, nå, jeg googlede lige, og så se, hvordan han har svaret nu. Oh, ja, sådan, ja, om ja, han havde faktisk udviklet sig sådan. Ah, det havde jeg ikke. Han er blevet bedre. Man, jeg er så forvirret over alt det der. Jeg forstår det. Også fordi forklaringen gav ikke rigtig nogen mening. Det er bare sådan, at det kommer ind i kroppen, så bliver det omdannet til andet, som ikke er direkte væk. Ah, fuck, jeg vil også sige en ting omkring sådan, og google ting. Hvis jeg ikke googler det, og så det ikke står øverst, uden at jeg skal ind på en website eller noget, så er jeg ikke interesseret længere. Nej. Det skal stå øverst der, uden jeg trykker ind på noget. Fair. Svar. Ja. Jeg har bare gået væk fra Google. Okay. Fordi min standard browser, den bliver ved med at ændre sig til Yahoo. Så nu er jeg bare, nu nægter jeg bare at søge på noget. Ja, okay. Fordi det hvis du søger på noget, og du søger på Yahoo, så får du ikke svar alligevel. Nej, det gør man godt nok ikke. Så det er bare GG. Nej, det er sgu. Fair. Fucking Yahoo. Det er sådan noget, der sker, hvis man er mange, inde på så mange pronemsider og sådan noget. Det tror jeg faktisk ikke, Crush, fordi jeg tror, du er inde på rigtig mange af dem. Ja, og det er derfor, jeg ved, at det er sådan, det fungerer. Nå, det pisser mig seriøst af. Den ender så bare hele tiden tilbage. Og jeg siger, jeg fjerner Yahoo, jeg gør alt. Nej, nah, der skal du ikke lige bruge Yahoo. Fuck Yahoo, det er lort. Ja, fair. Der er faktisk en ting, jeg har lidt nedtur over, jeg lige skulle komme ind på i forhold til vores sportskultur. Det er, at jeg havde bestilt en ting hjemme, som jeg lige troede, jeg kunne nå for mig. Jeg har købt det der kamera. Nå, du købte DJI? Yes, sir. Men den er ikke kommet. Forventet leveringsdag er 21. Oh. Hvad er det i dag? 21. Oh, ja, det er sygt nedtur, fordi jeg bestiller nu, altså en stjerne til power. Det kommer lige her nu, ikke? Sådan, jeg gør det onsdag formiddag, whatever, ikke? Ja. Så det vil sige, og der står 2-5 hverdag. Jeg vil sige, de har torsdag, fredag, mandag, tirsdag. 4 hverdag, og du kan ikke levere et fucking kamera, og der står 2-5 hverdag. Så bare sgu 5 hverdag. Så bare sgu 5 hverdag. Altså sådan, ikke give mig forventninger om, at det rent faktisk kan komme inden for 2 hverdage eller andet. For at gå nederen. Så der er legit gået 4 hverdage, og det er stadig kommet. Ja, dårlig service. Men det blev så officielt den sidste vlog, jeg laver med mit konfirmationskamera. Ja, så det retire. End of an era. Ja, det vil jeg sige. Ja, fucking lortekørt. Det er også vildt, den der. Altså nu er hypen for DJI jo taget helt overhånd. Altså den er taget til udlandet nu. Ja. Simon, Randy, Danny Aarons. Ja. Alle har bare det fucking kamera. Ja. Ja, det er vildt, ikke? Jeg købte bare random, fordi jeg så Jax, han lavede en Instagram Reels. Så jeg tager nummer 2, og så kan alle andre stille sig i køer. Fordi kæft, en game changer. Ja, ja, men det er også derfor, altså jeg bare var sådan lidt, fuck it, det gør vi sgu. Altså sådan, så det kan være, at det også giver mig selvfølgelig mere. Altså nu har jeg lige i går, hvor folk satte en podcast, oplevet en ny sådan uge i mit liv. Og hver gang jeg redigerer dem, så går det op for mig sådan, wow, hvor er det simpelt, men fuck, hvor er det sjovt at lave. Og sådan, man kan altid se tilbage på det, sådan de der sommervlogs, jeg har lavet, kommer også til at se tilbage på. Så jeg tror det bliver noget nemmere. Sådan, det bliver også bare ret forfriskende. Altså sådan, det kamera nu, det er jo fucking det ass. Ja, og det er 7 år gammel eller andet, ikke? Så det er sådan, at kunne få sådan lidt noget nyt, hvor man tænker, god kvalder, især den der mikrofon også, og alt det der, det, jeg glæder mig sygt meget. Ja. Og sådan, første gang jeg kommer til at teste, bliver så også, eller tror jeg i hvert fald, bliver, når vi skal til London. Ja. Så Det kan bare et eller andet. Og jeg synes, det er fedt, hvis det sådan kan bringe vlogging tilbage sådan. Selv min bare lille live-update gåtur, det var sådan sygt nemt, men folk har taget sygt godt imod det. Ja. Så jeg tror, folk godt bare kan lide det der med at se lidt, hvad der egentlig bare sker. Fordi den er jo bare så nem. Du kan lige bare have den i lommen, og så kan du tage ind og se fodbold, eller du kan gøre whatever. Jamen, jeg spurgte også folk på min stream, fordi det gør jeg også sådan en gang om måneden. Og der var de sådan, de kunne godt lide min Malaga-vlog, men de manglede faktisk mere nogle stille og rolige momenter ind. Sådan nogle mere, hvor jeg bare sad og sagde eller sådan, vi laver det her, i stedet for, det var sådan, hurtig film, lav en joke, videre. Ja. Sådan, de savner faktisk lidt, og det var jeg bare overrasket over, sådan at, fordi at, netop alt det her med fucking TikTok, der har syge folk med, at der skal hele ske noget. Ja. Sådan, så var jeg bare sådan, wow, der findes stadig de her mennesker. Men der er jeg også enig, når det kommer til en vlog, så skal den være personlig. Ja. Og det er sådan, der kan man godt være lidt sjov at lave sådan, fordi du var jo gæst over at se huset, så det var jo dig. Mm. Men så var der noget taste test, hvor jeg tænkte, det er overhovedet ikke dig. Så skal vi i dag smage en sodavand, hvor du sådan rigtig tog pis på det her taste test koncept. Hvor man ligesom satte sig ind i sådan en karakter. Ja, det er rigtigt. Hvor vlog, det er meget bare dig,
Ja. Ligesom en stream er dig, og en podcast er dig. Og så når man laver nogle andre videoer, hvor du sætter lidt mere op og sådan noget, der kan man godt skrue lidt på. Ja. Men det er bare med at finde balancen. Det er jeg enig. Men den video, jeg faktisk lavede ud i går her blog her, der tror jeg faktisk, man mere ser sådan det. Altså, jeg har også bare skrevet beskrivelsen. Jeg begyndte at skrive beskrivelsen, når jeg laver videoer sådan, hello, det her video kommer til at ske. I stedet for, der bare står sådan, check beskrivelsen for links. Okay. Så skriver jeg lige hurtigt sådan, det her det er sådan lidt en late back vlog. Okay, vi tager den igen til. Så det her, det er en late back vlog. Bare lige så folk vidste, det er sådan en meget hygge vlog. Ja, det glæder mig til at se responsen på den. Også fordi jeg følte, at vores London vlog, eller din London vlog, hvor vi havde masker på i femten eller sådan noget. Nå ja. Var den ikke også meget laid back? Jo, det var sådan meget sådan, stille og roligt, hvor jeg bare sådan filmede lidt hister her, og sådan nærmest lå kameraet være sådan fluen på væggen. Ja. Det kan jeg godt lide, når det er sådan. Men der, altså jeg synes faktisk, det blev fucking fed vlog, den der brød op. Så, ja. Og du med på formen, så nu skal der få visninger. Vi havde en mask på, så man kunne nærmest ikke se os. Nå, jamen jeg tænker, den her nye vlog, der kommer ud. Nå, den nye? Ja. Jeg troede, du vidste med YouTube-tips. Nå, men det har jeg også på den ene side. Jeg lavede sådan, det var fordi, jeg så, jeg blev i tvivl om, hvordan jeg skulle lave formdagen, og så så jeg, at Danny Aarons havde oplevet en vlog. Ja, hvor han Tennessee den ene side, ham en anden. Ja, lige præcis. Og så har jeg egentlig lavet det, så du basically Tennessee for mig. Så jeg har bare, så jeg har mig i den ene side, hvor jeg står med en Kims chipsbrød, og så har jeg dig i den anden side, sådan. Hvor, det er bare et billede af mig. Hvorfor lige det der, Crash, prøv lige at se det der. Oh nej. Det der giver ikke nogen mening. Det er legit bare. Der er ikke noget af det. Det er ikke fordi vi laver noget. Det er så vildt. Der er faktisk sådan ingen kontekst. Det er bare Jake, der bare kigger. Hvad er det? Jo? Er det for parken? Nej, det er tirsdag, hvor vi optog podcast. Så filmer jeg der bare. Bro, I need the views. Er det bare, jeg havde ikke noget andet. Jeg havde ikke noget andet. Definitionen af the game's the game. Ja, yeah, the game's the game. Jeg havde ikke noget andet, jeg kunne smække. Nej, det er fair nok. Jo, jeg havde mønt af der lagde måler med. Men der var ikke noget godt. Det eneste sådan stille, fordi det der kamera, hvis jeg bare rykker det lidt, så kommer det jo lige pludselig 20 billeder ud. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Så det eneste, der er stille, så det var dig, der stod og kiggede på kamera. Hvad kan jeg sige? Ja, men altså, prøv at, hvis den går i det, så er det jo okay, det. Ej, det tror jeg ikke. Mellem jeg klarede så vel meget godt. Ja, den var sådan 13k eller men ja. Sådan, hvis den kan bare gøre nogenlunde til færdig. Ja, okay, fair. Ja. Nå, Jesus. Altså. Nu må vi se. Ja. Det gør et vlogging game tilbage. Det giver også for mig, eller gik også op for mig, sådan den der kontorvlogger, IKEA-vlogger og sådan noget, som jeg lavede. Den er også, altså sådan, jeg synes, det er sjovt at kigge tilbage på, men det er jo også lavet med det kamera, du har. Mm. Øj, hvis jeg bare havde DJI dengang, så var jo en ting. Den er så ring. Formalen, vi bare smølfer. Yeah, vi er helt blå. True. Ja, det er faktisk Jeg ved ikke, hvordan det kan være. Det er bare ting. I dag, der kører vi blå tema. Ja. Vi ændrer bare alt kontrast. Men det er jo den tanke, jeg har lige nu med vores Porto-vlog nu. At det er sygt nedtur på en eller anden måde. Altså. Det er færdigt. Ja, sådan er det jo. Hvad kan man gøre? Så er det overstået. Rigtigt. Og så forhåbentlig stadig få en god oplevelse. Mm. Se noget god bold. Ja. Ja. Vi skal også snakke om bold i dag. Superligaen er tilbage. Premier League kører der sted. Der er en annoncering fra en vis franskmand, der lige, han er out of here. Damn. Siger han i hvert fald. Vi må se, om han skifter mening, som han har gjort så mange gange før. Lad os og ellers. Jamen, jeg kunne faktisk tænke mig at komme med en mening for jer, men jeg ved ikke, om vi har en mening, men det kan være, at I lige kan kreere en mening på stedet. Okay. Fordi at det, der har været meget omtalt, der er i hvert fald været et klip, der er gået meget viral i løbet af ugen på Twitter, eller X, er det jo så, med en vis film, der kommer ud, eller serie, jeg ved det faktisk ikke, med den nye Avatar-film. Hvis jeg har set den. Nej. Nå, men den der, det er ikke Avatar, de blå der, men det er Avatar, ham med pigen fucking panda. The Last Airbender. Okay. Og hvad jeg egentlig godt kunne tænke mig at høre jer, det er fordi, at det er jo en real life film, der er taget ud fra en tegneserie. Ja. Er det sådan noget, vi er modstander for? Mister det charme? Eller kan det godt have sin charme, at det bliver rykket ind i... sådan, hvis I havde en tegneserie... For eksempel, altså Spider-Man er jo også taget fra en tegneserie, rykket ind i filmen. De prøvede også med Ben 10, men det lavede jeg et retweet omkring, at det var virkelig forfærdeligt dårligt lavet. Ja. Og sådan, det klip, jeg har set fra den der Avatar, der er... Det var lidt ubehageligt at se for mig, skal jeg være ærlig. Sådan, jeg er ikke den største Avatar-fan, men jeg så det meget, da jeg var mindre. og der var jeg bare sådan lidt sådan, det siger mig bare ikke noget. Nej. Det ser helt forkert ud, når det ikke er en tegneserie. Det forstår jeg godt. Altså, jeg er jo alene det der med, at så ændrer du Byggemand Bob til, han ser anderledes ud, og du ændrer... Lige så snart der bare kommer den mindste ændring til noget, der egentlig ikke var noget galt med, så tager jeg bare to skridt tilbage og siger nej, ellers tak. Ja. Sådan, if it ain't broke, don't fix it. Ja, men det er rigtigt. Så, men altså, jeg ved, hvis man kører den et andet sted hen, så folk elsker jo
det faktum, at der er Harry Potter-bøger og Harry Potter-film. Ja, det er det. Det giver ja, nogle oplevelser. Ja, ja, det giver to forskellige oplevelser. Det er sygt fedt, det hele. Ja. Jeg har aldrig læst en Harry Potter-bog. Altså sådan, fordi jeg går ud fra, at det bare det samme som filmen. Men folk siger, det ikke er helt det samme, og du misser noget altså, det der. Det er der, det er der selvfølgelig. Sådan vil det altid være. Du kan ikke få det hele med. Nej. Men ja, det plottede jo vel man det samme. Ja. Altså, jeg har kun set en af Harry Potter-film. Det er sikkert også en fejl. Nej, altså jeg så alle på en weekend, og jeg kan ikke huske noget derfra. Nej, det er rigtigt. Altså sådan, jeg forstår ikke, hvordan det er muligt. Sæt en weekenddag til det. Det er jo ikke lige, fordi det var min dag. Men jeg var stadig sådan, jeg har set dem alle sammen. Undtagen den sidste, der var sådan sygt lang, det lobby 2, alt det der. Jeg kan ikke noget, jeg kan ikke navne på nogen. Jeg så det, men det er bare flået igennem. Det er så også, også lidt vildt. Det er meget, meget imponerende. Men så har det været, fordi du overhovedet ikke har haft interesse i det jo. Ikke det, der lignede. Ja, præcis. Altså, ikke ja, det, der lignede. Ja, jeg vil ikke kunne nævne nogen karakterer eller deres roller i alt det der Slytherin og alt, hvad fanden det hedder. Okay, synes jeg. Kunne nævne noget jo. Jamen, jeg ved ikke, om det gør det dårligt. Jeg tror, det er dårligt. Slytherin? Det er det dårligste. Det ved jeg. Er I Gryffindor? Det er jo bare de forskellige sådan... Jamen, er der ikke en af dem, der er til noget... Hvis jo, du var lidt en problembarn eller sådan jo, noget? Jo, det er Slytherin. Det er rigtigt nok. Ja, ja. Come on. Kraus, er der en anden tegneserie, du tænker, den kunne være fucking shite, hvis den blev en... jeg føler, du har haft sådan en anime-era. Aldrig. Nej. Far, du vil ellers være typen, fordi du er en fucking nørd. Jeg har altid... okay. Hvad er der? Spejl. Ja, sorry. Yeah, fuck off. Oh, wow. Spejl. Damn. Det er godt hed frem. Ja, det er godt hed frem. Det er da vi er tilbage i 3. klasse. Jeg kan lide det. Ja, kom om. Det kan du. Bruger de stadig det? Nu er I fuldtidsvikar. Oh. Det har jeg faktisk ikke rigtig hørt. Nej, okay, godt nok. Nej. Godt nok. Det skal I heller ikke begynde på. Nej. Jeg har set nogen, der random rækker fuckfinger til mig. Det er faktisk, ja. Børn er sige nogle lidt wild ting. Jeg føler, de er blevet mere wild, end vi var dengang. Ja. Det er jeg slet ikke tvivl om. Altså, der er virkelig nogle gange, man tænker, wow, du burde slet ikke, du er slet ikke gammel nok til at vide, det betyder, at det skulle slet ikke stå at sige. Nej. Altså, det er fordi, de får telefoner, når de kommer ud af deres mor. Ja, det er rigtig nok. Værsgo. Ej, for fund. Jeg født med den i hånden, altså. Ja, så kan du bare se, hvad alt der sker. Og... Ja. Ja, det synes jeg. Ja. Men nej, jeg har aldrig haft en anime era. Jeg har altid været sådan hater på anime, faktisk. Okay, ja, den type. Ja. Fordi jeg er sådan lidt... Jeg har overvejet, om man skulle prøve på et tidspunkt at springe ind i, fordi der netop er så meget at se. Der er sindssygt. Så ja, det var sådan lidt, hvis du godt kunne lide det. For, altså sådan, der er jo serier, der har 5.000 afsnit. Ja, et eller andet, sådan der lignende. Helt så det kunne... Jeg så Dragon Ball som barn. Man kan ikke rigtig huske noget derfra. Nej, det er sådan her, nemlig også. Jeg så meget Dragon Ball, men det var mere bare sådan... Det var der bare. Ja, det var der bare. Men hvad definerer anime? Er det Dragon Ball og Avatar? Hvad med sådan noget som Bakugan? Jeg har set. Det vil jeg også. Ja, det vil jeg også smide som anime. Og Naruto og sådan noget. Ja, også. Naruto, ja. Det er 100% jeg vil smide alt det der ind i. Nå. Bakugan så jeg fucking meget, faktisk. Det var virkelig det shit. Bakugan var det shit. Det var fandme fedt. Altså, jeg brugte så mange fucking penge for det fiste, alle min mor gjorde. Ja. Der står bare, at det japanske ord for animation. Ja, det er præcis. Nå, på den måde, ja. Så det er jo bare så det er bare tegnes ting, der nærmest er anime low-key. Ja, det er præcis. Ja. Og så bruger man det selvfølgelig typisk om dem, der er produceret i Japan. Ja. Der står nemlig, det bruges i Japan om alle former for animation, hvorimod det i Vesten normalt refererer til japanske tegnefilm. Ja, ja. Præcis. Og så anime kan både være tegnet i hånden og på computer. Okay, ja, far. Det er nok, fordi jeg tror ikke, folk vil kalde sådan Johnny Bravo for anime, for eksempel. Og det håber jeg ikke. det skal de stoppe med. Men okay, hvad er det, hvis... Nu nævnte du Johnny Bravo og sådan hvad nu, hvis man skulle tage noget fra ens barndom og gøre det til en film? Sådan en et film eller sådan noget. Det kunne faktisk være fucking sjovt. Fordi Johnny Bravo vil nok ikke gå an. Nej, det vil være for... I 2024. Nej, det vil blive cancelled. Det vil blive cancelled pænt fucking hurtigt. Men sådan, hvis man skulle nævne en eller anden fucking tegnefilm, der bare... Altså, jeg kan godt klare, at Brandy har vim, så vil nok ikke gå an. Så skal det være sådan noget... Så skal det være sådan noget... Seth MacFarlane type shit. Ja, nu kommer jeg til at tænke på, er det ikke noget med, at der er sådan en Lilo Stitch rigtig film? Ej, det håber jeg. Jo. Er der det? Ja. Det startede ud som en film, Lilo og Stitch. Jamen, altså med mennesker. Nå, ja, altså er der kommet en... Det, jo. Det siger mig bare et eller andet. Jo, det siger mig virkelig også noget, nu du lige nævner det. Men startede Lilo og Stitch ud som en film? Ja, som tegnefilm. Og så kom der så den der serie på, var det Disney Channel eller sådan noget, det ved jeg ikke. Eller så kommer den i hvert fald snart, der står også noget trailer 2024 eller sådan. Ja, det er rigtigt. Ja. Det mener jeg altså også, der har været noget med. Is Lilo Stitch coming out in 2024? Ej, hvor ser det ubehageligt ud. Ja, juni 2024. Men igen, what? Det er sådan... Det er sådan, lad være. Det er sådan igen, hvor jeg tænker sådan... Ja, det jeg kan bare ikke se det. Sådan, Eddie, det kan jeg heller ikke. Jeg tror bare, det dræber hele charmen. Det er også wild, at vi er nået et punkt, hvor de bliver nødt til at bringe over 2.000 tegneserier tilbage og lave i alle film. Enig.
Men det er fordi produkterne er blevet så fucking dårlige nu. Altså sådan. Ja. Serien er jo også bare gået fra, at se også, vi laver en ny sæson, så er der 8 afsnit, hvor sådan fucking bangende dag, så er der fucking 24 afsnit på en serie, eller en sæson. Tiderne de ændrer sig. Ja, det er rigtig nok. Men jo, altså jeg kan huske, da Løvernes Konge blev lavet til en... Den havde stor hype. Ja, en ægte film. Og det var, altså også fordi de havde jo fået fucking, var det Beyoncé, og de havde fået altså Donald Glover, Charles Gambino ind og læse stemmer til alt muligt. Det var også for kæmpe cast til. Så det hjalp også rigtig meget. Og den blev taget faktisk godt imod. Den så jeg også. Den var egentlig sådan okay. Men den har jeg netop ikke set, fordi igen, charmen ved det sådan, jeg kan slet ikke se det. Nej, jeg havde heller ikke behovet. Nej, fair. Så jeg, bare, jeg tror, det ser for mærkeligt ud. CGI er blevet så godt, at det er mærkeligt. Ja, ja. Hvis der er noget CGI, jeg kan leve med, så er det tæt. Men de har også lavet en serie med tæt nu, som hvis bare skulle være sygt sjov. Jeg har set så mange clips med det. Altså, det ser så grinerende ud. Ja. Men det er også bare... Seth MacFarlane, han er... Du må gøre din ting, og alt andet, I skal bare stoppe. Ja. Fordi hvis du skal kombinere det, så skal det fandme også være sjovt. For jeg skal ikke sidde og have den der følelse, jeg havde som et 7-årig barn, fordi den følelse har man ikke mere. Nej. Du kan ikke relatere til samme måde. Du håber, at Lilo Stitch redder verden. For ellers så kommer Experiment 626 og ødelægger hele. Præcis. Ja, jeg er enig. Jeg er enig. Det er også det, jeg er spændt på at se. Den er spændt på den film, det har jeg faktisk lige glemt, det var en ting. Det skal nok blive sjovt. Mm. Hvad så med en film, der skulle lave til en tegnefilm? Jeg ser bare relevant podcast, hun gør at lave til en tegnefilm. Vores liv, det kunne være sygt. Okay. Lidt spændende. Draw my life. Yes. Prøv at se, hvis man er i fremtiden, sådan lave vores podcast om til en tegnefilms podcast. Ærligt, det er bare et spørgsmål om tid. Det er legit et spørgsmål om tid. Men første gang... Ej, det bliver en Mark Tanken podcast, det her. Når du meget... Det er rigtigt. Men altså, første gang, jeg kommer til at høre mig i en AI-stemme, det bliver altså sygt weird, tror jeg. Har jeg set Kæs og Hejs AI-video? Ja, med Japan. Ja. Jeg troede, det var rigtigt først, jeg så den. Jeg var sådan de første 5 sekunder sådan, men what? Ja. Hvad fanden? Det er jo ulækkert. Det altså. Er så fucking klamt. Ja, for det lyder så ægte. Kom overvej sådan, okay, det er så også en meget lille ting, men hvis du skulle have en video, så du lige mangler at lave voiceover, men så er du blevet syg. Nå, men jeg får bare lige AI til at lave ja, voiceover for præcis. Mig. Det er også vildt, fordi sådan, hvis dem der lavede mange af de der sådan små dokumentarer på YouTube og sådan noget, de plejede at gøre det med, at de bare betaler en på Fiverr for at læse et script op. Prøv at tænke, alle de stakkels på Fiverr. Ja, det er bare, de har ikke et job længere. Ja, det er bare AI nu det hele. Det er hårde tider. Ja, men det bliver sæbe sådan nemmere i fremtiden. Lad os sige, at jeg skal lave et eller andet voiceover. Sådan eller sådan, kan du ikke lige skrive det her, eller sige det her. Snap, brother, indtast det ind i AI'en. Og så bare vælg mig. Også fordi, altså, med mængden af podcast, vi har lavet, og jeg tror, der var en, der vi snakkede lidt om det i min chat i går, nemlig sådan, hvor meget, altså min stemme, der er derude, det var sådan 2.400 videoer, og så plus podcast oveni. Ja, præcis. Ja. Det er jo en levetid. Ja. Af stemme, der legit bare er af mig derude. Ja. Så man vil snilt kunne generere en god AI med mig. Ja, det er rigtigt. Det er skræmmende. Det er skræmmende. Men også fint, hvis det kan gøre mit arbejde nemmere. Selvfølgelig. Ja. Men den bare canceler mig for hårdt. det var... Laver bare cover af Kanye i Paris-sangen, så... Bro, det er det, man er bange for. Det er jo oprigtigt, at til sidst så kan man ikke fortælle sådan, hvad er ægte, og hvad er falsk. Og også omvendt. Fordi hvis jeg rent faktisk har sagt noget dumb shit... Nej, det var AI. Bro, jeg ved ikke, hvor det kom fra, det der. Altså, AI det stukket helt af. Ja, ja. Altså. Det er jo også det, der kan fucking gå væk, vejen. Ja. Sygt, men... Ja, og det er jo både altså, sådan stemmen, men også sådan... Der er, fuck, Crop, så den video af dig, der blottede dig nede i børnehaven. Nej, det var jeg. Det var jeg. It ain't me, man. Was me. Der er et eller andet tidspunkt. Ja, 100%. Så kan man også gå den vej. 100%. Det kan man. Ja, det går galt. Ja, nå. Men for at komme tilbage til Bachelor Mad, jeg ved det faktisk ikke. Nej, jeg vil bare fortælle den op, fordi den har bare været meget omtalt på X i løbet af ugen. Ja, det gør også god mening. Men jeg tror virkelig, jeg har det sådan, jeg har ikke noget behov for at skulle se det sådan. Nej. Fordi det er sådan, at det er... Specielt hvis man tager Editor Eddie som et eksempel. Grunden til, at Editor Eddie er så fed som tegneserie, det er jo også fordi, det er jo helt crazy nogle af de ting, der sker i Editor Eddie. Altså, så har du fucking ham den høje af dem, som jeg ikke kan huske, det er et eller sådan noget, hvor så løber han ind i et eller andet metal, hvor han bare smadrer hovedet, og så er det bare helt fladt. Det var sådan, det kan du bare ikke lave. Nej, det er rigtigt. Det er bare ikke sjovt. Nej, det kan du lave i tegnefilm. Det er i hvert fald for ulækkert ud, ja, på en normal film. Ja, præcis. Ja. Så i tegnefilm, der kan du lave de der crazy animationer, som ikke er fysisk mulige, det er og rigtigt. Det er bare det, der gør det sjovt. Det er rigtigt. Så, det er derfor, jeg tænker, at det ikke vil fungere. Fair say. Jeg savner bare tegnefilm. Okay, så skal du jo bare se dem igen. Jamen det er jo det, nu har jeg bare set, og du har ikke den samme følelse. Ligesom med gaming og alt det der. Ja. Det er lort at blive ældre. Ja. Det er bare det, jeg kan konstatere. Der er ikke meget godt ved det faktisk. Ja. Nej.
Godt sagt, Mark. Godt sagt. Tak. Godt sagt. Tak. Ja, ja. Ja, jeg gør mit bedste. Ja. Cool. Eller udvikler sig år for år. Ja, trolle er, eller hvad, nej, hvad man, jeg trolle er ligesom løg. Ja, det er Shrek, han siger. Ja, ja. Er det trolle? Ja. Det? Ja. Det er det en trold, trolle? Ja. Trolle er som løg. Trolde har flere lag. Løg har flere lag. Ja, okay. God film. Ja, det, er, ja. Det er altså en god film. Det er en god film. Det er en god film. Fucking Shrek i alle. Vent lige lidt. Ja, der var en, der er en Shrek musical. Er der? Der er oprigtigt en Shrek musical. Sådan en ægte musical. Ægte mennesker, der står og spiller live på scenen. Jeg har ikke set den, men jeg kan ikke forestille mig, hvordan det skulle hænge sammen. Nej, det er ikke nogen succes. Hænge sammen. Nej, det skal jeg ikke. Typisk, jeg har aldrig rigtig forstået musical i sig selv, men det er jo sygt populært. Sindssygt. Altså, det er bare det selv. Altså, fucking Brohave. Ja, det var musical. Ja. Musical. Altså, sådan, så og han har jo sådan 4-5 måneder af sit liv af. Ja. Så fuck, han må tjene boksen på det. Det tænker jeg virkelig. Altså, så det musical, det fanger bare nogen. Ja. Og jeg har set en enkelt musical sådan, i London, der var derovre. Med noget sådan Michael Jackson musical. Mm. Og jeg var sådan, okay, shit, det er sygt. Man kan godt se, de har brugt sygt lang tid på det. Ja. Men jeg sad stadig og tænkte sådan, eller bare se en film. Altså, hvis det var. Ja. Men det er selvfølgelig, igen, du kan ikke se en film live på den måde, med mennesker, der gør det og sådan noget. Ja. Ja. Det er en ret unik medieform. Det er sådan noget at tage ind og høre de der orkester, dem der står sådan, er det også stadigvæk en ting? Dem der står sådan og får folk til at spille sådan der. Ja, altså tage ind og høre, altså jeg tager ind og høre et orkester og sådan ja. Noget. Ja, ja, 100%. Shit. Det er jo bare, det er en ting. Altså noget, det er sådan, der er så meget verden, der udvikler sig, men vi holder bare stadig fast i noget af det der. Ja, ja, ja. Jeg synes, det kan noget det samme med konger og dronning og slotte og alt det der. Jeg tror også, folk har brug for det. Ja, det tror jeg også. Folk har brug for, at der stadig er noget sådan gammeldags traditionelt normalitet, i stedet for det hele bare skal være AI og podcast, og jeg ved ikke hvad. Jeg var ved handen den anden dag, og der var en, ved kassen, der var en gut på 16, han havde sit liv, selvfølgelig, det skal de gøre, det er reglen, ja, ikke noget der. Og så foran mig, så er der en gammel mand, der er ude at handle. Let's go. Meget gammel, ja. Gik rigtig langsomt, og havde egentlig ikke så mange varer, men det tog ham nok cirka 8 minutter at betale. Fordi han skulle igennem alle kort, de virkede så ikke. Og så siger han, åh, jeg har mobile pay. Og så lægger han op mobile pay, og så står han bare sådan og swiper. Eller så prøver han at scanne koden. Så prøver han at overføre til et eller andet nummer. Og det var ikke det kort. Og så står han og vælger mellem de forskellige. Så står bare swiper sådan her, fuck, i sådan en minut straight. Og jeg står lige bag ham og sådan, jeg lader ham bare gøre hans ting. men så sådan undervejs, mens han stod og swipede og sådan noget, så begyndte han bare at snakke til ham her drengen, der sidder i kassen. Mm. Sådan om, andet på fisketorvet, så hvor jeg købte den her. Man kan godt mærke, har man havde et behov for sådan noget menneskelig kontakt, ja, i stedet for bare at stå og snakke til en robot, eller for den sags skyld bare ikke snakke overhovedet. Ja. Så sådan også, så da han kom igennem, jeg skulle bare have nærmest ingenting, så jeg kom igennem på sådan 10 sekunder, og han står og bare pakker hans varer langsomt ned, så begynder han at snakke til mig, og så tænker jeg, okay, det her er en mand, hvor sådan, jeg forstår ikke hans situation jo. Nej, og ham, den 16-årige, så han har ikke tid eller overskud til at sætte sig ind i det. Så jeg vælger bare at sige, okay, fuck it. Har man vil snakke? Fordi prøv at tænke, hvis han lige har mistet hans kone, og han er bare ude, fordi han gik rundt og kiggede på hylderne, som om han aldrig havde set et indkøbscenter før. Mm. Det var really cute. Så jeg tænkte, okay, han får min tid, og så begynder han sådan at fortælle mig, sådan, den her yoghurt, han har købt sådan en liter yoghurt, sådan, når den er tom, så skærer jeg den op på siden, fordi så er der lige til en portion mere indeni. Præcis. Altså sådan, damn. Ja, man har knækket koren til livet. Han forstod bare det der. Det er sygt nok. Så jeg tænkte, igen, han nød virkelig at snakke, og så sagde jeg god dag, og hans ansigt lyste op og alt det der. Ja. Og prøv at tænke, hvis han bare går ind i supermarkedet bare. Bare en robot, der bare mødte dig. Ja, så det tror jeg ikke lige, han havde nyt ret godt af. Nej, det. Så nogen har bare brug for det. Ja, det forstår jeg virkelig godt. Jeg gider ikke. Ja. Jeg går også altid ind til selvtjek ud af, den er. Der er en ting, jeg sådan altid undrer mig over. Hvis folk har kassemænd eller kassedamer derude, sådan, jeg har et oprigtigt spørgsmål. Og det er, tror I, at kassemænd eller kassedamer bliver fornærmet, hvis man siger ja til, at man gerne vil have kvittering, og så man står og glor på den? Well, jeg kan sige, som... Når står og glor på den? Det er fordi, der har været tidspunkter, hvor jeg køber ting, ikke? Sådan, og jeg skal have den her, Ja. Det kommer til at cirka blive 58, lad os sige det. Så kommer der op, og så koster det 81. Så er jeg jo lidt på det punkt, hvor jeg tænker sådan, okay, jeg siger lige ja til kvittering, og jeg står der lige. Sådan, kan vide, om de føler sig fornærmet. Det tror jeg. Oprigtigt, det tror jeg, de gør. Jeg tror, det er virkelig sådan en ting, de snakker om bag, og sådan, fuck, så ham der troede, jeg var gal på den. Bro, han gik bare. Han kan fuck out of here. Altså, jeg kan sige med, at insider knowledge, som en, der har siddet i kassen, to forskellige butikker oven i købet,
Jeg havde det altid, når folk... Fordi der er de typer, hvor de siger til kvittering, og du kan se, de gør det bare fordi, jamen, de vil bare gemme den, eller de skal have den med hjem, eller et eller andet, whatever. Mm-hmm. De har en eller anden whatever-grund til at få den med. De er bare sådan, ja tak, og så går de videre. Nej. Men der er dem der, hvor jeg siger, hvad der kvittering med. Ja, det vil jeg gerne. Så sådan, oh, fuck. Nu står de bare ude i siden, og de tjekker det hele igennem, ja, ja. Og man ved bare, at den kommer lige om lidt. Ja, lige præcis. For du, jeg er done for. Jeg scanner bare videre, men næste sekund, jeg kan bare se, og man er bare klar på kommentaren. Ham brotheren står ud, lige pludselig så rækker han bare ind over. Undskyld mig, den gik ind til 10 kroner. Den stod altså til en femmer. Åh, oh, shit. Okay, så ring efter en fucking leder, og så kan de komme ned og give ham penge tilbage. Det er også bare nederen, sådan, de gør bare det, de skal. Ja. Altså sådan, ja, jeg havde en episode sidste uge, hvor jeg tænkte, skinke var sat ned fra 12, eller fra 17 til 12. Helt sikkert. Køb 4 pakker, så kommer jeg hjem. Så står, og jeg havde endda fået kvitteringen, men jeg kiggede ikke på den. Og så står der bare 17 kroner. Ja. Og så sådan, ah, shit. Ja, lige præcis. Og det gad jeg ikke gå tilbage. Ja. Nej, det er det. Jeg går lige dem, der er mere sådan konfliktsky. Så var jeg nede i går for sygt random, ned og købe citroner. Så de stod til 2,95, så 3 kroner per stykke. Så jeg er helt sikkert. Køber 5 eller sådan noget af det, så det er jo 15 kroner, tænker jeg. Så kommer jeg derop, så bliver sådan noget 25 eller hvad det var. Så sådan, hvad fanden skal der her? Så har han indsat som 5 kroner, så siger jeg til ham, de er så sat til 3 kroner. Men her der står de 5, jamen de står 3 der. Okay. Så indsat der, så er det sådan, okay. I want the discussion. Ja, tak. Det er de små ting, jeg leder. Prøv, de der 10 kroner, de kan gøre mig rigere. Hvis jeg sparer 10 kroner, hver gang jeg supermarked, hvor jeg skal købe citroner, 7.000 gange. Så er det rigtig mange penge. Det er 50.000. Virkelig mange citroner. Ja. Virkelig mange citroner. Nej, men jeg craves. Men du har ret, men det er også derfor, altså selvfølgelig skal man, altså selvfølgelig skal man altid. Du, fordi han har indtastet økologiske citroner. I'm not that type of guy. Nej, fair. Ja, ja, man skal bare gå op og sige det. Altså du har ret til det penge. Længere er den sgu ikke, så godt være, at man tænker, at man er sådan lidt en flueknipper for at have 5 kroner, men sådan er det altså. Det er 10 kroner. Endnu vildere. En hel måned, ja, normalt. Fuck, det er sindssygt mange penge. Ja. Uden pant dog, selvfølgelig. Ja, crazy. Så. Ja, men jeg ikke Mr. Beast chokolade. Det koster 38. Men det er også vildt, fordi hvorfor den lige kommer til Danmark, når hans produkt lige er blevet rebrandet? Ja, det tror jeg ikke. Jeg tror bare ikke, de har vidst det. Sygt dårlig timing. Ja. Ja, nu har han lavet noget nyt, som bare skal smage himmelsk, og du ved bare, det smager bare chokolade. Jeg har bare ingen forventninger overhovedet til. Det kommer ikke til at smage skidt. Men to be fair, hvis jeg laver et produkt, jeg kommer til at være Logan Paul prime type. Ja, man skal hype det op. Vi skal det jo. Jeg tror ikke tænke på, hvor meget man kan tjene på det der. Ja. Det, der også irriterer mig, det er også, fordi han stod og sagde, altså, allerede da han lavede sin første Feasibles, så stod han og sagde det der med sådan, det er så meget bedre end Hershey's og sådan noget der. Brother, jeg har smagt både Hershey's og den der. Altså, Hershey's win all day, every day. Ja. Det var også sjovt, fordi han lavede jo en video med ham der laver reviews. Ja. Kan jeg huske, sådan Keith Lee. Ja. Der er hudløst ærlig omkring alting. Og han stod bare op i ansigtet på Mr. Beast og sagde, ja. Jeg respekterer det. Ja, jamen, det gør jeg. Jeg respekterer det. Og Mr. Beast var sådan, okay. Men så prøv den her. Men er ikke også noget med, det er farligt ja, at tage andre produkter ind i der ens reklame? Er det ikke noget med, man kan gøre med problemer med det? At han bliver ved med at tale Hershey's ned og alt det der? Sådan. Det tænker jeg egentlig også, ja. At specielt når det er USA, vi snakker om. Ja. De kunne fandme godt bare sådan drop a lawsuit on his ass. Men når man bare ser Prime, de bruger altså Gatorade. Og så ser man fodboldkamp, og så Unibet er sådan, vi er bedre end. Og så de nævner dem ikke. Men så skriver de bare sådan, vi udbyder de bedste odds, eller sådan. Ja. Men bare taler danske spillere på 365 ned, sådan, må de godt det? Men er det fordi, er Red Bull europæisk? Ved vi det? Er det ikke for Østrig eller sådan noget? Jeg tænker også Østrig, jo. Fordi, jeg kom til at tænke mig noget, de har lavet Prime på et tidspunkt en reklame, hvor de havde tapet rundt om Red Bull. Så jeg ved ikke, om det er en europæisk ting, det der med, at man ikke må reklame, eller putte andre brands ind i reklamer. Altså det er faktisk, jeg vil faktisk nemlig sige, at det er en meget amerikansk ting. Ja, yeah. Det er også det game mere, fordi amerikanerne går meget ved deres lawsuits. Ja, det gør de virkelig. Ja, yeah, fair. Det er derfor altid, man så de der gamle clips fra America's Got Talent eller sådan noget. Altså så Pepsi sponsorerer dem jo. Altså hvis de lige sidder med en eller anden Fanta eller sådan noget, bare totalt blurred. Mm. Det er derfor altid deres trøje er altid blurred og sådan noget der, hvis der står et eller andet på, fordi det er bare, nej, det kan vi ikke have. Ja, yeah, okay. Altså USA er helt different. Yeah. Der er Danmark, sikkert også nogle regler for det. Jamen der er Danmark stadigvæk. Fordi den der, hvad hedder det, politipatruljen. Ja. Sådan, når du ser sådan nogen så anholder det en eller anden, eller stopper en eller anden i siden, så sådan, okay, hans ansigt er sløret, men så er politimanden straks sløret, så er motorcyklens brand sløret, så er bilens brand sløret, så er alt bare sløret. Hvor man sådan, altså, ham der sidder i bilen, hans trøje er sløret. Så jeg tror også, de går meget op i det i Danmark. Okay, I guess. Ja, jeg ved det faktisk heller ikke. Hvilket er lidt tryhard. Jeg er sygt nysgerrig, fordi sådan, hvis du havde tænkt dig at lave chokolade, eller fucking nødder, eller drikkelse, eller hvad end du kunne finde på at lave, hvem fuck kontakter man for det? Jamen sådan legit, hvem går du ud og siger, hej, jeg vil gerne lave det her? Jeg ved det faktisk heller ikke, helt ærligt.
Jeg har ingen idé. Du kan jo gå ud til et andet brand, der allerede laver der sådan hej Faxikondi. Jeg kunne godt tænke mig at lave en drik, der konkurrerer mod jer. Kan I hjælpe mig? Nej, det er Faxikondi har også lavet deres egen sodavand jo. Deres egen prime. Hydration drink, ja. Så den smager fucking dårligt. Okay. Gør den det? Ja, smager ass. Har du smagt den? Ja, jeg smagte en af dem. Ja. Altså det smager, jeg ser faktisk hellere prime. Hvor kan du købe den? Det ved jeg ikke. Jeg fik den af Jacob, der var på træne. Mm. Oh. Jeg ved ikke, om de bare har dem deroppe i SOC. Mm. Men jeg var sådan, den så ikke ret indbyd. Altså det smager, ikke fordi det smager dårligt, det er bare vand. Men sådan, den er meget, meget, meget tynd. Ja. Uden, altså hvor prime rent faktisk har smag i. Ja. Så kan man så diskutere, hvor god smagen den er. Men det er jo sådan en anden side af sagen. Mm. Det er jo en helt anden side af sagen. Og hvor smag? Ja. Hvad? Har du smagt de der nye YouTube tips? Nej, faktisk ikke nu. Ja. Har du smagt dem? Ja, ja. Jeg vidste, hvad er viben? Det var min vlog, altså. Men... Hvad min vibe er? Min vibe er, at jeg synes egentlig, at de er gode. Nå, jeg kan se hvor. Okay. Altså sådan, nå, okay, hvad tænker du? Tænker du, hvad for en jeg synes, der er bedst? Ja, om der er nogen, du bedre kan lide end andre. Okay. Og... jeg kan afsløre min vlog. Der, altså, det sjove er ved Anders Hemmingsen chips, der smager på dem. Og jeg siger faktisk, at jeg føler, at de smager som om, at det er en tasty cheese, der er lagt i et døgn. Okay. Er det en god ting? Jeg kan godt lide tasty cheese. Okay. Men, det var, men jeg sagde, at det var mærkeligt smag, så jeg giver den sådan 3 eller 4 ud af 10. Okay. Mm. Og Morten Mønsters synes jeg var god. Jeg tror der er sådan måske 5% eftersmag af chili mayo. Men sådan selve chippen er jo god. Mm. Ja. Gode krydder og så videre. Og Mika Jasmins kunne også godt lide. Så stille ord. Men det var sådan kyllingesmag der, altså det var yum yum krydderi de puttede på de der fucking chips der. Ja, det var ikke ret meget af det. Nej, okay. Så ja. Jeg er spændt på gutterne, hvad de kan cooke. Jeg tror, jeg så, det var lidt, at de havde sådan forskellige former for chips. Jamen, det har de også. De har netop den der sådan mix-agtige. Ja, og så er det godt. Tomat, paprika, ting, halløj. Ja. Jeg tror, det bliver meget basic, men så længe det er okay. Præcis. Men der er intet, der... Altså, hvad jeg bare fundet ud af, sådan, det der var sidste år, det bliver never be topped. Med bernæs og... Okay, jeg skulle lige... Jeg lige snakke færdig, fordi det kunne godt være, at du var en chili cheese man, jo. Den synes jeg også var god. Det synes jeg så ikke. Men bernæs kan du ikke få længere alligevel, jo. Nej. De vandt ikke. Det er jo bare en popularitetskonkurrence. Det er selvfølgelig det. Hvad for en vand, der vandt der? Det var chili cheese, eller? Ja. Så dem kan du stadig få. What the fuck? Ja. Ja, så, men du kan ikke få Oscar Lisa Spanæs. Nej, det er alligevel crazy. Som var psykogod. Den var fucking god. De var så fucking crazy. Ja, virkelig god. Så jeg håber lidt, at de har gode smagsløg. De var gode sidste år. Kan være, de gør det igen i år. Ja. Men jeg undrer mig også, fordi da jeg så, at de der tre, der kom ud, altså Hemmingsen, Morten Mønster og Jasmin og Mika, og var sådan, vi havde jo insider information. Har vi det? Ja, okay, det har du så glemt. Vi fik at vide af Toby for sådan et halvt år siden, at de ville lave chips. Med Kims. Ja, okay. Nu lige siger det noget. Ja, da Toby han flyttede til Odense, og vi var sammen med ham, der sagde han det der med, at de ville lave chips, og vi må selvfølgelig ikke sige det. Jamen, det er et halvt år siden, vi var sammen med ham. Ej, jeg ved det ikke. Hvornår var det? Det var det ikke. Var det? Jeg ved ikke, hvornår. September? Ja, sådan lige. Okay, jeg ved det ikke. Så er det jo fucking halvt år. Goddammit. Men der sagde han, at de ville komme ud der, jeg tror faktisk, han sagde 1. januar. Og så hører jeg bare... Okay, gutterne er ikke en ting, så tænker jeg nok, at de er bare blevet droppet. Mm. De er så bare kommet lidt senere. Ja. Stadig med afstemning, bare med sygt langt efter, hvilket ikke rigtigt er færre. Jamen, hvorfor har man gjort det? Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, om du vil have, at... Er det fordi, de hypen lige skulle op, og så dale, og så op igen? Pas. Ja, yeah, I guess. Man gad vide, hvor mange penge de får for det. Fuck, jeg tror, de får mange penge. Det gad fandme, skal jeg vide. Altså sådan, Hemmingsen, Morten Mønster, Smidt, det er jo de største navne, du har. Ja. De får skejsen. Og de får sikkert også. Ej, jeg ved ikke, om de får kommission. Imagine at få kommission på chips. Ej, hvis de gør det, så er det jo også helt sindssygt. Altså, hvis de bare får 30 øre per pose solgt, er det jo stadig vanvittigt mange penge. Vanvittigt mange penge, ja. Ja, det er det virkelig. Altså, de må i hvert fald få noget, siden de reklamerer os bare med det så meget. Ja. Og så tror jeg, de får en bonus, hvis de vinder konkurrencen. Det tror jeg også, de gør. Det gør de helt sikkert også. 100%. Også de skal jo lave videoer undervejs. Altså, jeg så Oscar lige sidste år, det var sådan noget, sniger sig ind på Kims lager, og så i år, der har... Var det? Ja, det var Morten, der havde fyldt Jas og Mikas hus eller sådan noget med hans chips. Mm. Så der skal jo også laves content undervejs. Mm. Det i sig selv koster penge. Og så for de største creator koster det rigtig mange penge. Og så, altså, bare fordi det er Kims, de har jo budgettet. Ja, præcis. Jeg tror, jeg tør ikke tænke, hvor mange det får. Jeg tror, de får... jeg ved ikke, om de får samme beløb. Altså, tror du, de får... For eksempel gutterne, tror du, de får et pengebeløb som gruppe? Ja, det tror jeg. Jeg tror ikke, de... Bare lige for at være især. Jeg siger, Jasmin og Mika og Morten Mønster får... jeg tror, de får 250.000. Jeg skulle til at sige en halv million. Jeg tror, at Jasmin og Mika får en halv million, Morten Mønster får en halv million. Okay. Er vi helt... Oh shit, er vi helt der? Ja. Det kunne de snille være. Og så tror jeg, at gutterne får en kvart. Ja, jeg tror da ikke, de... kunne de få lige så meget? Det tror jeg ikke. Nu hvor det kommer senere ud.
Jeg tror bare, at de skal være glade for, at de får en chip. Fordi det er jo ikke fordi, nej, men det er jo ikke fordi, de er lige så aktive brandmæssigt som de andre overhovedet. Altså, der er ikke engang noget, der hedder en gutterne kanal. Nej, det er også det. Altså, hvis det var en ting, og den var poppet op, så kunne du forstå, okay, fair nok, men de er nogle individuelle personer, der er sat sammen, så der er måske nogen, der undrer sig over, hvad er gutterne. Ja, det er også det, der er sygt ærligt, fordi 100%. Jeg har forleden, at jeg så, Benjamin, han uploadede en video, hvor det var sådan noget, gutterne tilbage i skolen. Så var jeg bare klar på, fuck, jeg kommer bare ind til en video, hvor det bliver sindssygt, det her er sådan højt produceret. Bro, så er det, hvor de sidder i sommerhusen, to og to, sådan kamera sat op her, sådan, vi sidder sådan her, og så skal de bare svare på spørgsmål. Oh, for fuck's sake. Yeah. Så altså igen, de kører lidt sådan vores ting stadig, og jeg føler alligevel, de er oppe på en højere hylde. De er højt op. Altså sådan, den video kunne jeg finde på at lave, men det er fordi, mit budget ikke rækker til mere, hvor jeg føler sådan, de kunne snildt gøre et eller andet selv. Ja, deres budget har aldrig, de har aldrig brugt meget sådan penge på deres videoer, eller noget. Nej. Sådan, det dyreste, de laver, det er vel kalorie challenges. Ja. Altså sådan, men det er faktisk imponerende, hvor store de er blevet på basic ass-videoer. Fordi at deres personlighed bare rammer så bredt. Ja. Fordi at i England og USA, der vil det ikke gå, det gutterne laver. De skulle i hvert fald til at udvikle sig nu, for at det skulle rykke sig et sted hen. Ja, yes. Men jeg tror også, hvis de vil blive noget stort, det tror jeg ikke, de vil. Jeg tror ikke, der er ambition i gutterne. Nej, det tror jeg helt ikke. Sige. Jeg tror ikke, der er vilje nok. Nej, det er slet ikke. I dem alle sammen i hvert fald. Jeg tror, der er nogen af dem, der måske er. Ja, ja, det er det. Og når man er syv, så er det fandme svært at skal trække mange op, hvis du har Dorja, der ikke gider, og Toby, han har jo sit liv i Odense, hvor han har en Toby og Camilla-kanal, og you name it, også kan lide, at have deres egen kanal. Benjamin laver nærmest knap nok YouTube, jeg ved ikke, at han lavede en video. Men så er det sådan, så ser du, hvad er der i boksen part 1, og hvad er der i boksen part 2? Ja, præcis. Og det er bare en video, man har set 10.000 gange, hvor jeg ved, de, hvis de sammensat noget, altså de elsker jo, sjovt nok, at relatere til Sidemen og sådan noget, så lave en rejse. Ja. Altså udforske lidt. Jeg synes, der er så meget potentiale. Men hvis det er fordi, de ikke har lyst, så skal de jo heller gøre det. Nej, det er det. Så jeg men tror bare, fordi, at de laver det som lidt en ny sidehobby. Ja, det er også det. Fordi jeg har da sådan lidt, ja, Benjamin uploader heller ikke super ofte, men det var fordi, de havde haft en sommerhustur i en weekend, og så får de jo selvfølgelig lavet nogle videoer, der er ret hurtigt. Ja. Men det er jo også de her meget nemme, basale videoer, hvor sådan, ja, jeg kunne godt tænke mig, at de måske prøvede, ja, hvis de havde viljen til det, at teste mere ud, sådan lave en kanal, og så se anden. Ja. Kaste nogle penge i det. Jeg vil også mene, det er en mulighed. Jeg ved godt, det er et sats, men... Altså, hvis du kan få et Kims sponsor, en fucking Kims chipsbrug, så er du stadig et godt sted, jo. Virkelig, fuldstændig. Sådan til at kunne... Det var nærmest nu, det var bedst for dem, bedst timing og brand, at de har fået en gutterne kanal. Ja, enig. 100%. Enig. Fordi så kunne de være... Altså, Kims skulle være med til at skubbe den kanal. Ja. Fordi de skulle lave noget content med dem. Ja. Eller et eller andet. Fordi når jeg kigger ned, det er sådan, det giver lidt... Altså, i 2023, der giver det sådan Sidemen 2017 vibes. Ja. Altså sådan, ja, hvad, kæft, har de lavet meget, hvad der er i boksen-videoerne? Altså, bag en kage med gutterne, del 1, den skulle simpelthen deles op i 2. Men okay, nu siger jeg også noget andet, ikke? Sådan, på en eller anden måde, man vil selvfølgelig altid gerne prøve at rykke sig på et eller andet tidspunkt, men man kan heller ikke bare hate på, at de får stadig sindssyge visninger på noget, der er sygt basalt. Så de sparer jo sygt mange penge og tjener gode penge. Og de sparer tid. Ja. Fordi det er nemt at sætte sig ned og optage en video i en halv time, der får, lad os sige, 100.000 visninger. I stedet for at sætte en weekend af for at få 200.000 visninger. Ja. Fordi så kan de bare lave den der video 2 gange. Derfor del 1 og del 2. Ja, præcis. Så I get it. Hvis det er fordi, at man ikke har det der, altså du er ikke ambitiøs for at skulle være den største af kvaliteten, men måske bare have en god lille sådan basis, du kan leve på, og så kan du stadig tage i byen hver uge, og leve dit liv, du har lyst til, uden at skulle være Danmarks største YouTuber. Ja. Så er det fair nok. Det er rigtigt. Men det er bare lidt synd. Det er lidt synd. Jeg synes også, det er sådan lidt, missed opportunity. Ja. Men de alle sammen har jo succes ved siden af. Ja, der er ikke nogen af dem, altså dem, der struggler. Nej. Så det kan man ikke helt på. Jeg tror, de ikke kan om. Ja. Hvad fanden laver Mads egentlig? Altså Mads. Gambling. Altså det er straight up, det er bare gambling. Han er lidt en hyggefætter. Ja, ja. Så det tjener han sgu ganske fint på. Ja. Jeg tænker, at vi skal lave den her video, når vi kommer derhen til, sådan, hvor jeg skal prøve at lave sådan en uenig med ham. Jeg vil gerne lige prøve at skrive til ham og se, om han ved det. Op til Tottenham Arsenal. Hvorhen? Et eller andet sted, hvor man sidder med bord og alt. Nå, bare hvor du skulle læse spørgsmål op. Det var det, du sagde, du. Ja. Jo. Sure. Jeg tror ikke, I bliver meget enige. Nej, det bliver men det, jeg tror, det er noget sådan. Det er nærmest en video dedikeret til alle ex-følgere, Twitter-følgere, hvor folk tænker, damn, about to witness greatness. Ja. Nå, men greatness, det var der måske nogen, der var vidne til i en anden video, okay, som vi skal ind på nu.
en af potentielt en af de mest historiske videoer på dansk YouTube. Rigtigt. Kan det i hvert fald ende med. Nok den med det største budget nogensinde. Ja. Og det er... Har du ikke set min Take Away Roulette video så? Jo, Kraus har bestilt en god del med. Det er rigtig. Ja, det gør, det gør, det gør. Ja, ja. Men det er Prodigy's Tesla-video. Yes. Som droppede efter rigtig lang tid. Vi optog, jeg tror det var den 8. november. Ja, det var 8. november. Ja, ja, det var langt tilbage. Det er vildt nok. Og de sagde, der var gået cirka en måned, før den kom ud. Der gik lidt mere, og når man ser videoen, så forstår du egentlig godt, hvorfor. Ja. Den var fucking crazy lavet. Det var altså vildt. Sådan, det var vildt. Og også i min react, jeg formoder at pause rimelig meget, fordi jeg vil gerne besvare alle spørgsmål, jeg tænkte, der vil komme. Mm. Forklare, hvorfor der skete, hvad der skete. Min video blev stadig 10 minutter kortere end Johnny's. Selvfølgelig. Som ikke var der. Selvfølgelig. Ja. Men den er ude. Når den er podcastet ude, så er den allerede ude. Og det var sådan, det var sygt fedt at kigge tilbage på nogle af tingene i hvert fald. Og så er der også bare noget af sådan, åh nej, det har jeg ikke behov for at se. Men jeg var sådan helt, at se den video igennem, og altså om jeg er med den eller ej, det er bare vildt, at det der, det skete på dansk YouTube. Ja, rigtig, ja, rigtig. Ja, ja. De giver en fucking Tesla væk. De gav 20.000 væk, de gav 10.000 væk, de gav 5.000, de gav 2.000, ja. 5.000 igen. Det er budget. Og jeg føler nærmest kun, det vokser. Yeah. Altså det er det, der er så crazy. Det er det, man sidder til at lade. Så ja. Ja, altså det er jo fedt for dansk YouTube, det kan komme derop. Det er jo nærmest fucking ubeskriveligt, hvor høj den der økonomiske height, eller hvad man skal kalde det, kommer lige pludselig. Jeg kan sgu godt have, at jeg netop havde fucking haft så mange penge der, som man bare kunne kaste i projekter. Ja, så du bare gør. Kunne hygge dig med det. Ja. Altså Prodigy, det er der engang. Nej, det er det, der han var der ikke noget det. Altså, siden derude. Han var ikke engang behind the camera. Nej, overhovedet ikke. Men det er jo netop det, fordi nok. De tjener den jo ikke hjem på YouTube-reklame, men deres brand, det vokser jo så en, altså, højere af det der. Fuldstændig. Det er, jeg tjekkede lige sådan, den der fangelejse-video, der jeg var med i, den har sådan 600.000 visninger. Det er det. Deres første gemmeleje, jeg tror faktisk, hvis vi tjekker nu, at Liffertorten har rundet, for den var på sådan 99.900 eller sådan noget. Så jeg kan lige det tjekke. Men overvej, det er jo bare en dansk video, dansk talende video, der har rundet 1 million visninger. Ja, den er lige rundt 1 million, så den er 1 million lige ud. Wow. Shit, og så har jeg 681.000 på fangeleje, og køber en slikbutik, giver den væk 600.000. Vanvittigt. Det er jo fuldstændig. Men det er fucking vanvittigt. Fedt. Det er fucking fedt. Men det er jo sygt fedt, fordi man frygter jo lidt for sådan, okay, vi snakker lidt om dør gaming, maybe, men YouTube er jo ikke døende overhovedet. Nej. Tværtimod. Men det er også blevet en skræmmende branche for nogen at komme ind i, tror jeg. 100%. Ja, hvis du tænker, at du skal gøre det der for at nå det der, så der er ikke nogen, der kan gøre det. Nej, det er det næste. Så det er sådan det eneste. Men det er jo fedt nok, at vi har nogen deroppe, hvor man sådan kan vise det og være sådan, det her, det er den YouTube faktisk kan bringe frem. Ja. Fordi den video, den er fuldstændig crazy. Så ja, jeg ved ikke, I har set den? Ja. Ja. Hvad synes I om den? Jeg nåede den. Jeg synes virkelig, det var, altså det godt redigeret, god pacing, sjove øjeblikke. Der var ikke på et tidspunkt, hvor man sad og kedede sig eller sådan noget. Nej. Det synes jeg faktisk var virkelig fedt. Altså der var altid et eller andet, men det blev ikke for meget sådan, wow, vi smed en eksplosion i den her, what the fuck? Det var mere bare sådan, de havde bare fået alle de gode moments med. Og det fungerede bare, og jeg var bare sådan, fuck yeah, giv mig mere. Ja. Det var virkelig sådan, jeg sad og var efter. Jeg skal se mere af det der. Ja. Det er fucking fedt. Så jeg er kæmpe, altså jeg er jo kæmpe stor fan af det. Jeg havde mig over en ting. Det var lokationen. Jeg synes, den var kedelig. Lokationen? Ja, jeg synes nu er jeg med på, at det jo så blev optaget i november, men jeg tror, det har haft så meget mere charme, hvis jeg har stået ude på et eller andet sted udenfor. Men, så de havde haft nogle flere muligheder med nogle ting. Det kan godt være, okay. Men vi måtte ikke vide, hvad klokken var. Så de var havde... de ikke? Nå ja, det nej, der var altså alt var lukket af. Ja, der var ikke vinduer, vi havde ikke uger, vi havde ikke telefoner. Så pointen med at holde det indenfor og lukke af, det var, at der ikke var nogen, der havde tidsfornemmelse for noget som helst. Damn. Ja. Så det var også på den måde en mental oplevelse og rutsjebane, man skulle igennem. Ja. Præcis. Nå, fair. Så ja, ellers, ja, det gik godt for mig i forhold til videoen. Der var en, der var med i videoen, der har så været med i en Sønder-video. Ham, der røg på den der one-chip, var åbenbart med i Sønders talentshow. Ja, det er rigtigt. Ja, jeg synes nemlig, han så mega bekendt. Det opdagede jeg slet ikke. Men det var da ham, der skrev... Var det ham, der skrev hurtigt? Hurtigt, som så ikke... Altså, ikke skrev hurtigt. Ej, det var så heldigt. Jeg svømmer, ja, det var ham. Jeg synes, det ligner ham mega meget. Nå, det har jeg slet ikke tænkt over. Rimelig sikker på, det ham, ja. Ja. Jamen, han er bare en journey vej lige stor, kan man sige. Han er big time nu. Han er med rundt omkring. Ja. Men det synes jeg faktisk også var fedt. Jeg synes faktisk, det var fedt, at de har lavet en god mix, fordi jeg troede indtil i går, hvor jeg så videoen, at alle der var med var YouTuber.
Det havde jeg fået indtrykket af, eller der måske var et par, der ikke var, eller sådan noget. Men at I faktisk kun var 3 YouTubere, og resten var... Ja, det skulle have været 12 subscribers. Ja. Den ene med bike up. Crazy. Det er fuldstændig sindssygt. Det er crazy, ja, det er altså, helt sygt. Mulighed for at vinde en Tesla. Nah, I'm good. Sådan, når det er sådan en video, hvor du også tænker sådan, altså på vejen, der kommer der netop de her tilbud, sådan 2.000 kroner, 5.000 kroner. Det er det. Personen kunne have mødt op og bare taget 2.000 og gået igen. Ja. Fordi de kommer til på 2.000 med det samme. Præcis. Ja, okay, det, ja, det, okay det, det lyder fucking mærkeligt, men ja, sådan er det. Men det synes jeg var fedt. Hvis det var vildt fedt, at der også bare var ja, almindelige mennesker med, som så alligevel faktisk gjorde det sjovt. Ja. Jeg vil så sige, hvis jeg skulle komme med noget, som havde været sygt svært, men kunne gøre sådan nogle videoer her sygt fede, så er det at, at sætte sig ind, sådan, så man får et bekendtskab med personerne, som jeg synes, Mr. Beast har været sygt god til i løbet af det sidste år, så man føler, at man sådan virkelig sætter sig ind i situationen, personen der står i. Ja. Nå, så, altså, at de har brug for det, fordi... Eller hvad? Ja, sådan, at, at det bliver lidt personligt, sådan, ja, så du virkelig forstår, lad os sige Rebecca, at du virkelig har ondt af hende. Jeg havde ondt af hende. Sygt ondt af hende. Men imagine, man havde en historie om, hvorfor det betød sygt meget for hende, for eksempel at vinde den, eller for nogle af de andre, der lige kom til at smutte ud, eller sådan noget. For det virker lidt til, folk røg og pisse jer ud. Ja, ja, ja. Så det gik sådan lidt stærkt, hvor at hvis de havde gjort den sådan, det havde også været lidt for meget, hvis de gjorde det vildt dramatisk. Altså det siger heller ikke, de skulle. Men at hvis der har været nogen twist, hvor man sådan lidt havde noget baggrundshistorie for, for de forskellige deltagere, til hvad de havde normalt. Altså der ham den første, der røg, han sagde, han gerne ville vinde, fordi de havde en hvid derhjemme. Ja, for så ville gerne have en sort Tesla også. Rigtigt. Altså sådan, så der var ham, da han røg, der havde man ikke ondt af ham. Nej, præcis. Der var lidt ligeglad. Men det er noget, man har fået med de andre, men man kunne godt have fået endnu mere. Ja, præcis. Der, hvor det sådan liner op til, at der er nogen, der skal til at ryge, der kunne man godt lige have fået sådan en interview smæk ind eller to, hvor de lige sagde sådan, min mor har fucking brug for den her, eller whatever. Sådan. Ja. Men de spurgte os nemlig inden, sådan, hvorfor vi gerne vil vinde eller sådan noget. Og der var meget sådan... Vi havde ikke rigtig forberedt det store, så vi sagde bare noget hurtigt. Mm. Og det var ikke, fordi de sagde, gør det dramatisk eller noget. De sagde bare, sig et eller andet. Ja. Så. Men ellers, ja, sygt god video. Og altså igen, jeg nåede de første par minutter. jeg nåede faktisk primært de sidste minutter, for jeg vidste jo godt, hvad der skete det første. Jeg har fået fucking mange spørgsmål. Jeg slet ikke troede, jeg ville få, fordi jeg røg ud på den måde, jeg gjorde. Ved en stor misforståelse er sådan, fuck, ja, folk kommer til at svine mig til at kalde mig dom. Alle er bare sådan, nah, fuck Husum, han har fucking skammet dig, du skal have en chance mere. Og jeg er sådan, oprigtigt, jeg var sygt overrasket over, at folk har gået hen til mig og angrebet Husum. Sådan, og givet Husum skylden, for jeg forstår egentlig heller ikke, nej. Og når jeg bare sådan, altså, jeg ved godt, jeg siger, at jeg troede, det var mig, fordi han kiggede, jeg troede, han kiggede på mig. Mm. Men jeg kan jo godt se, det gør han ikke. Jeg kigger, jeg har bare fokus på min hånd, så jeg kigger, jeg ved, at Husum står der. Han kigger den vej, og ikke den vej. Ja. Så jeg hører bare, du er ude. Ah, okay, pis. Ja, men han kigger jo tydeligvis ikke på mig. Ja, der skulle du have gjort ligesom nogle af de andre, hvor de var sådan, okay, så jeg må godt tage min hånd af. Ja. Sådan lige at sagt det, for at være helt sikker. Det havde jeg fandme gjort. Jeg skulle være helt 100% sikker på, er der noget, der kan gøre, at jeg kan komme tilbage i det her game. Men det syge er bare, at det var netop fordi, jeg frygtede for, at jeg faktisk havde givet slip, fordi jeg synes, det var sygt svært, det der med at skulle... benet op over hånden og nedad, og så rykkede jeg den lidt nedad, og så lige så snart jeg rykkede, så sådan, shit, skal jeg slippe der? Det tror jeg ikke. Du er ude. Okay, det gjorde jeg. Ja. Så det var derfor, det sådan, det, timing var også bare så uheldig, fordi jeg netop selv troede, jeg var røget. Ja. Men det var så ikke. Ja. Men når man så ikke giver slip, så ryger man. Ja, for helvede. Så. Det var fandme, ja, der frødte du den, Jake. Ja, det gjorde jeg. Det var ikke god. Jeg så også en sønner, der reagerede på det, og sådan noget, hvor han sagde, man kan bare se øjnene, hvordan han bare græd og alt det der. Og sådan, hvis man skal have lidt inside information, da jeg ryger ud der, og sætter mig hen i sofaen, der er gået 5,5 timer, jeg tror, der er gået 7, det var der så ikke, sætter mig hen i sofaen, jeg var det lykkeligste menneske på jorden. Jeg var endelig ude. Ja. Jeg havde hvert et sekund af det. Jeg lærte, det er de mest 5 lærerige timer i mit liv. Ja. Det var en forfærdelig oplevelse. Det var slet ikke mig. Det tror jeg gerne på, men jeg tror, jeg vil det gerne på. Altså sådan, og det var starten. Ja. Der var ikke kommet noget. Jo, der var Simon Siger. Yeah. That's it. Yeah. Ellers. Og så bare skur. Selvfølgelig. For the free. Mm-hmm. Ej, det var easy. Yeah. Fuck, der havde jeg været nervøs, hvis jeg bare skulle spise en proteinbar. Ah, bro, ham der sagde, at han ikke havde sovet 3 dage, ikke også? Han var også fuld mærkelig. han ramte jo ikke, fik en proteinbar, han spiste den engang. Det er, wow. Okay, ja, det er sindssygt. Han var jo åbenbart røget ud om natten, og de andre havde sagt til ham, du gav slip, og så han bare sagt nej. Og så kom de ind dagen efter, du røg i nat. Nå, okay.
Ja, så han har bare stået der i 6 timer forgæves. Det er rigtigt, men han så også sådan helt sådan, jeg ved ikke om det var ham, ja, jeg tænkte på, men han virkede bare så drænet for emotioner. Ja. Sådan bare som, han var sådan lidt, jeg var sådan lidt, giv os et eller andet. Ja, jeg ved ikke. Hvis han ikke sover, så er det været derfor, det hænger sammen. Ja, præcis, det virkede virkelig sådan, men det giver så også mening. Ja, ej, det selve sådan, jeg tror også, jeg har også allerede fået mange spørgsmål, jeg har bare besvaret det hele, fordi der er virkelig mange konspirationsteorier og alt sådan noget. Er det fake og det hele? Altså, det var next level production. Der var intet, der var fake. Nej, fair. Altså sådan, ja, der var toiletbesøg en gang imellem, men det var sådan noget, hvor de sagde, i går, altså vi sætter 15 minutter af nu, du kører nu, så kører du. Det er ikke fordi, hvis du skal pisse, skal du få lov at gå. Mm. Det er ikke sådan, det fungerer. Det var sådan, der kommer en toiletbesøg på el, jeg skal nok til, så kommer jeg ind, så kan jeg lige få 15 minutter, og hvis jeg ikke er tilbage inden for det her tid, så er jeg ude. Og jeg siger dig, du gik ud på toilettet, du kom tilbage, der står to store vagter og kropsvisiterer dig, efter du kom tilbage fra toilettet. Omkring hvad? Altså sådan... I telefonen og alt sådan noget. Altså, du måtte ikke have... I tilfælde, du lige havde snublet noget med. Så de var dybt seriøse. Ej, det er sygt nok. Okay. Så det var ikke en lille hyggeoplevelse og det der. Holy fuck, man. Men altså, det var det er egentlig vildt. Og sådan, jeg har det nærmest altså, dårligt med at sige det der med, at jeg var lykkelig over, at jeg var ude, fordi det er 250.000. Ja, ja. Præcis. Men jeg tror også bare, at jeg har lært så meget af, at det er bare ikke mig. Det der med, et, jeg stod bare og kædede mig. Og jeg kunne godt, du er sundt og kede sig. Det var fucking ikke sundt. Det var fucking kedeligt. Fuck, jeg havde gjort meget for at være der. Og det er nemlig det, og det er der sygt mange, der har. Mm. Og I get it 100%. Det er 260.000, og jeg var sådan lidt, okay, får jeg 10.000, så er jeg også ude. Yeah. Men den mulighed kom jo så ikke. Medmindre jeg har stået der i 36 timer og rådede sådan nummer 3. Ja, det er sådan. Men det var bare sådan, det sagde mig absolut ingenting. Jeg havde ikke nogen motivation til at blive stående. Og det er jo bare, hvad det er. Breath of Netflix. Jamen, det ved jeg virkelig ikke, om det er. Fordi det viser også lidt, at man er sådan... Det er lidt weak, på en eller anden måde. Altså, det ved jeg ikke. Det viser vel, at det ikke, at du ikke har et behov for den. Det har du vel ikke? Nej, men man, på en eller anden måde, man vil stadig gerne have den. Men nej, jeg havde jo ikke... Jeg har ikke behov for den. Nej, fair. Men det life-changing. Men havde du det? Ja. Fuck, om jeg havde stået der i 7 dage, hvis jeg skulle. Hvor lang tid... Okay, jeg så nemlig ikke hele videoen, så jeg spoler hen til, hvem der vandt til sidst. Hvor lang tid stod det der? 48 timer, tror jeg, det var, ja. De havde sat 4 dage af til det. Okay. Og der var jeg sådan lidt... Folk derinde, de var sådan... Jeg klarer at stå her en uge. Og jeg kunne bare se det deres øjne, og sådan... Shit, det her jeg sagde mig ikke. Det, ej, og så, ja, når man så røg ud... Var de vågen hele tiden? Ja. Det, jeg ved ikke, om der er nogen, der lige fik sovet lidt, men... Det var ikke meget, man kunne sove i hvert fald. Igen, jeg var der ikke lang tid nok til at vide det. Ja, okay. Jeg gik jo sådan nok, da de skulle til at sove. Ja. Jeg havde gjort meget. Det havde jeg fucking en Tesla, dude. Og så selv, potentielt sælge den, ja. For fucking 300.000 eller et eller andet. Lidt behind the scenes. Han fik pengene. Han fik 250.000. Præcis. Dude. Okay. Ja, ja, altså, fuck, jeg havde været i heaven. Ja, ja, de tilbyder, som om vi bare vil sælge den til dem. Jeg ved ikke, om det er 250. Men i hvert fald, det var det billigt kostet i hvert fald. Jamen, så kunne du få lov til at beholde sin Tesla. Så, så fik han 250 kontant. Ej, det tvivler jeg på. Fuck, hvis han gjorde det. Det tvivler jeg på. Du skal trods alt lige... Shit, det er mange gange, jeg kunne tage til frisøren. Betale skat og sådan noget, men... Wow, mand. Ja, okay, hvis man kan få... Ja, så kan jeg virkelig godt forstå det. Fordi så er det next level shit. For 250.000, det... Ja, fordi hvis det bare var en Tesla sådan... Ikke for at tage det ned, men... Det er sådan lidt... Åh ja, okay. Det er bare en bil, jeg har en bil. Ja, det er rigtigt. Jeg havde ikke lige tænkt over, at du faktisk også kunne få penge. Fordi så egentlig så snakker vi live. Det er en kvart mil, så man sådan... Okay, shit. Ja, nemlig. Det kan man fandme gøre mange ting med. Ja. Men jeg tror også, at det der, de gør for mig, det er fandme godt, jeg er YouTuber. Det der med, at der er nogen, der skal fortælle mig, hvad jeg skal gøre og sådan noget, siger mig ingenting. Nej. Så det var virkelig sådan, det var rart nok at prøve, fordi så fandt jeg ud af, det der, det siger mig ikke noget. Ja. Altså sådan, fordi jeg er media project video, jeg har aldrig fået en krone for noget som helst. Jeg ryger altid ud, jeg gør noget dumt. Alt muligt shit. Jeg er det mest uheldige menneske i hele verden, når det kommer til project video. Altså det er jeg virkelig. Men oplevelsen og det at være en del af noget, hvor du skaber content, det synes jeg er fedt. Ja. Jeg stod der, og jeg var bare sådan, jeg kan ikke lave content. Jeg kan ikke være content, når jeg bare står stille her med en hånd på en bil. Så er jeg sådan, hvad fanden gør jeg? Også fordi jeg føler det som en creator. Der var 3 creators. Ja. Når de kommer og tilbyder 5.000, bror, jeg overvejede det. Det forstår jeg sgu da godt. Men samtidig så er sådan, det er også bare lidt dårlig stil. Altså sådan, de viser jo lidt. Fuck, hvis jeg har sagt ja til 2.000. Overvej, ja, at jeg bare var mødt op, taget 2.000 bare daffet. Jeg synes, det vil være at pisse på dem, sådan, når det de inviterer mig med jamen, som ansigt, det. Som en af 3 creators, ja. Så kunne jeg ikke finde på det. Nej, altså straight up, det kunne jeg ikke. Jeg skulle være der i lang nok tid, til at der var et beløb, der fristede. Så jeg det mindste følte, jeg havde givet noget for det, i stedet for bare at møde op og tage. For jeg vil gerne give tilbage, for jeg synes, altså, det er sygt, de laver det her.
og man får muligheden for at være med, fordi det er jo også... Altså for eksempel, i den her video, der har 700.000 visninger, der skrev jeg så op til at lave en podcast. De klippede ud. Ah, fuck sake. Vanvittigt. Men jeg skrev det på en tavle. Bare sådan, og det havde været vanvittig branding lige der. Ja, ja, det er rigtig nok. Så sådan noget skal man sgu heller ikke... Sygt din kære, fuck dem, mand. Det skal man ikke tage for givet. Jeg spiste sygt meget mad, der gav mig luft i maven, så jeg bare skulle prøve det hele tiden. Ved den der Tesla der. Ja, bare fuck de andre. Ja, bare fuck de andre. Smart. Bare stod problem. Well, der var en og to en one chip, så... Det er det. Ja, det er rigtigt. Og det fik så også. Han fik 5.000, jo. Ja. Og så røg han så også dagen efter, fordi hans... Han skulle skide. Hans indvold bare sagde, her nah. Ja. Men det var, jeg var overrasket over, hvor mange der bare røg på fejl. Jeg også fordi, lige pludselig falder folk bare som fluer, det gav. Det gik sygt hurtigt lige pludselig. Men en, jeg så respekter, nu snakker vi om det der med creators, og du siger det der med, at det er svært at lave content, når man står der. En, der formåede at gøre det. Spørg Kasper. Altså, spørg Kasper. Hvordan han bare gør det? Manden, der bare møder op i voksenblæ, og de ting, han bare siger, altså, sådan, det er bare, han er bare naturligt bare sjov. Altså, jeg mødte jo op derude, som den sidste, side penge, og han ligger bare på gulvet og sover. Altså, inden videoen, der nåede at starte. Så ligger han bare, han ligger på sin taske, ligger han bare sådan sygt. Og jeg er sådan, okay. Og så gik han bare rundt, og han var bare sjov. Ja, han kan bare lige underholde folk. Han er bare et dejligt menneske. Og det om der er kamera på eller ej, han siger bare nogle sjove ting. Ja. Og når der så lige bliver trykket go, så kommer der lidt ekstra fynsk på, og så lyder det bare endnu sjovere. Ja, det er det. Men ellers så er han virkelig bare sjov. Men man kunne så også godt mærke på ham i løbet af videoen, sådan, det gik herop for at spørge Kasper til Kasper Harding. Mm. Ja, nemlig. Da man var lidt langt inden, der var sådan, der kunne han ikke mere. Nej. Jeg har også fået at vide, at det var sjovt med blæen. Men den begyndte at klø på et tidspunkt. Det var ikke så behageligt efter noget tid for ham at have den blæ på. Så. Nasty. Men det var i det mindste content. Og jeg håber også, folk synes, at selve videoen også trods alt kunne noget contentmæssigt med det, man fik ud af det. Men jeg var bare sådan, shit. Ja, de tre sidste, der var to creators, og jeg var ja, det var jeg sad og tænkte. Jeg var daffet for 31 timer siden, eller sådan noget, da Kasper han røg. Ja. Men ja, altså, overvej, hvis jeg var rådet som nummer 4, eller sådan noget. Bare stået der i 24 timer, ja, uden at få noget som helst. En eneste krone, det havde også været sygt. Fordi lige så snart jeg gik ud til Husum og Lum, var jeg sad bare og snakkede med dem, og Aga sad legit bare åbnet packs på deres telefon. De havde bare 60 millioner coins, ja, så jeg sad bare og åbnet packs og sådan noget. For sake. Sygt chill, spiste chips, chillede, vibede, og de er også bare sådan, i morgen, der kommer der slanger, der kommer edderkopper, yes, og jeg er sådan, ja, det er fint, ja, det er okay. Og hvor de også bare sagde, hvis du var røget, altså hvis du ryger i løbet af natten, du får det ikke at vide med det samme, du får det at vide, når vi er der om morgenen. Ja, nemlig. Og vi lige skal gennemgå bånden, og er sådan, shit, den der mentale der tortur, du bare skal udsættes for. Fair play til dem, der kunne. Fordi igen, life changing kan det jo lige pludselig være. Ja, det var sygt flot. Jeg fik virkelig respekt for noget, de gjorde, at de skulle spise den der melorm og sådan noget der. Altså jeg lover dig, da de kom ind med det der, jeg sad og bare sagde, jeg så det, jeg var rådet der. På stedet. Jeg skulle slet ikke være en del af det der. Da slangen var der, nope. Ja, præcis. Jeg havde duffet. Fuck off. Jeg var ude. Ja. Så det var jeg. Igen, så på den måde spildte jeg ikke tiden. Og så skal jeg så også sige, altså sådan, efterfølgende, det er jo så ikke med, men det er, jeg gik jo bare rundt med de andre, og var en del af det, og havde den der Mr. Beast-rolle, som de jo har. Ja. For de bare er vidne til folk, der lider. Folk, hvor de bare siger, gør dit, gør det, hvor du har magt over dem. Hvor det var sygt sjovt. Det var fucking sjovt. Jeg havde lige stået der og havde mit liv. Nu kunne jeg gå hen og bare stå og spise chips op i ansigtet på dem. Nej, kunne bare det var den fedeste følelse. Ja, ja, ja. Så jeg godt, altså, de nød det virkelig også. Altså den der oplevelse, de har med det med at kreere det her content. De synes, det er sygt sjovt. Ja. Så det var bare win-win. Men ja, fed video. Og, mega nice. Fed bil. Og ja, også det, også det. Og hvis I har spørgsmål, så fyrer I bare. Altså, det er ikke så meget spørgsmål, det var en kommentar, men jeg synes, det var sygt risky at sætte ham knægten ud i Teslaen, efter han har stået i 48 timer. Det var et ret stort område, vi filmede i, så jeg tror, det er sådan, de bare kørte rundt i cirkel der. Jeg tror ikke, fair. De har sendt ham ud på vejene. Fordi jeg var sådan lidt, det virker ikke særlig som en god idé. Nej, ja, det tror jeg heller ikke. Okay, fair nok. Ellers har jeg faktisk ikke sådan noget omkring det. Det var selvfølgelig bare nice. Det var sygt fedt. Ja. Og jeg vil også sige, spoilers out there, hvis I ikke har set det nu, men... Not gonna lie, no disrespect. Jeg var faktisk glad for, at det ikke var en creator, der vandt. Ja, ja. Fordi det da jeg ser også. Rebecca sidder der til sidst, så var jeg sådan lidt, det er også bare nederen. Fordi det var sådan lidt kedeligt. Hvem siger var der, Cross? Nej, fuck dig også. Fordi det er sådan, det der er en eller anden random knæk. Det, sådan, det kan godt være, at hans forældre bare fucking rigere, han bor i Nordsjælland. Det ved jeg ikke, men det virker bare lidt sådan federe, ja, at det er en eller anden sådan random subscriber, der får det, i stedet for sådan,
her er YouTuberen, der allerede har rigtig mange penge. Vinder også lige en Tesla. Mm. Ja, tillykke. Men jeg så slutningen på Lydløs. Hvad var det, der gjorde, at Rebecca hun gav slip? Hun kunne bare ikke holde ud længere. Nå, okay. De sad jo bare med en finger på sidespejlet, og så sidst, efter en time og 42 eller sådan noget, eller jeg kan ikke huske det, røg den bare af, og det gik bare op for hende med det samme. Hun var helt færdig. Og hun var, jeg fik det så dårligt. Ja. Også fordi til julefrokosten, der gik jeg bare hen til hende. Og forresten, hvis du vandt noget, eller hvis du vandt, ikke sig noget. Og hun er bare, ja, jeg røg som den sidste. Jeg har siddet der i to dage, og jeg græd, og alt var lort. Jeg ved slet ikke, hvordan jeg havde det der. Kunne ikke have stået og kigget på hinanden og været sådan, skal vi split? Nej, de sagde inden vi ikke var split. Fuck. Jeg er allerede inden optagelsen sådan. Tofler, og Rebecca, hun fik intet. Hun fik 20.000. Ah, okay. Men jeg vil sige, altså også, nu taler jeg lige ned før, for jeg kan vinde, men jeg fik syg meget respekt. Det gjorde jeg for også. Rebecca, for det, jeg hun fik så gjorde, meget respekt. Hvordan, altså shit, det var fuldstændig vanvittigt, det hun bare gik igennem, og total, altså, ja. Iron. Hun fik ikke aftensmad første dag. Ja. Hun satte sig ned allerede efter en halv time, hvor jeg tænkte, hun mødte jo op med sovepose og liggeunderlag og bog og natbriller og troede hun skulle på camping. Ja. Så det var også et chok for hende, at hun overhovedet skulle udsættes for det her, hun skulle udsættes for. Præcis. Ja. Og så går hun bare tæt på hele vejen. Jeg fik så fucking meget respekt for hende. Ja, det var virkelig fedt. Og jeg fik, jeg synes, det var så synd. Jeg synes, det var så synd. Ja, det var hårdt at se. Ja, det var fandme ikke sjovt. Men det havde sgu været lige meget for, hvem der var kommet på. Ja, jeg havde det. 100%. Ja. Men det var meget rørende, da hendes kæreste kom. Det var det. Det var meget cute. Jeg synes, det var lidt for meget. Det ligner, han prøvede at få hende ud. Han blev med at give en blomst. Ja, det er faktisk rigtigt. Og alt sådan noget, hvor jeg tænkte, hun løfter den hånd der. Jeg er stadig lidt sådan, det ligner så stadigvæk i finalerunden, at Lukas han løftede sin finger. Ja, der efter var sådan, faktisk... Efter sådan 40 minutter eller sådan noget. Ja, der var... Der var jeg sådan, røg den ikke der? Ja. Men det gjorde den jo nok ikke. Det må man ikke gøre. Også siden de har taget klippet med. Ja. Ellers skulle de bare tage det ud, så han har nok bare været tæt på. Ja. Men, ja. I don't know. Ja, det var i hvert fald sygt fed oplevelse. Det var en sygt fed video også. Og jeg glæder mig til... Så forhåbentlig er den også lige kan bange. Come on. Jeg var sådan lidt, okay, jeg vil gerne lige sådan respekt, og jeg var med i videoen og alt det der, men jeg vil gerne lige give den lige, jeg har faktisk tænkt den skulle ud onsdag. Mm. Mm. Så ser jeg bare Johnny og Søndergaard, de lægger den op inden for 24 timer af sådan en reaktionsvideo. Hvor jeg sådan, jeg var med i videoen. Ja. Så jeg rykkede min tilbage til i dag, så den får stadig 48 timer til at være ude. Ja. De var bare sådan, nah, fuck that. Vi ser den med det samme, og lægger op med det samme. Det virker også sådan lidt, jeg skal ikke snakke for alle vores reaktionsvideoer, sådan noget. Det er slet ikke noget det, men ja, det virker sådan lidt leech-agtigt, sådan lidt, hej video, giv mig views, sådan rolig. Ja. Der har jeg altid haft sådan lidt, at hvis jeg ser danske videoer, hvor der er blevet brugt tidigt, eller sådan noget, så giver jeg det i hvert fald som minimum 48 timer, ja. Så den lige selv kan vokse. Også fordi jeg fik shit for sidst, jeg så Palukum om for sådan en måned siden, og der fik jeg bare en stor svine for, at der kun var gået 2 dage. Så tænkte jeg, okay, shit, så sætter vi den bare på 3 dage. Ja. Så kommer den derud, Johnny og Sønder inden for 18 timer eller sådan noget. Jamen, der er jo også bare nogen, de bare kolde i røven. Ja, sådan, fuck det. Ja. Jeg tror ikke lige Sønder står for sin kanal. Nej, det tror jeg da ikke. Men jeg tror Johnny han er fucking ligeglad. Johnny er så ligeglad. Fuldstændig. Altså Johnny linker jo ikke noget. Nej. Altså, Johnny har lige læst en kommentar på hele hans kanal. Han er så ligeglad med hele hans publikum. Fuldstændig. Han skal bare penge og lidt visninger, og så er det lidt. Ja, så kan han bruge det til at brande sig selv ud. Og det er jo bare fair nok. Ja, han er heldigvis sjov, Johnny. Så man kan sådan respect det. Fordi hvis han var en taber, så har man tænkt, altså sådan arrogant eller sådan noget. Ja, det er det. Så det vil det være, men han er fra Nordjylland. Så det er sådan, ja. Han er jo sjov samtidig, så det går. Man kan ikke hate ham. Men det er sjove memes, der er kommet med, at når der er en stor video, så hvis du går ned i kommentarfeltet, så skriver alle sådan, åh, Johnny, det er sgu da en god video. Ja, der. Hvordan? Folk, de bliver bare Johnny, hvad bruger du til dit hår i dag? Og sådan noget. Ja. Det er ikke nogen, der bruger for vores podcast. Men lige at se vores 4 timer lange podcast. Mm. Ja, jeg synes, han ikke reagerer på det egentlig. Ja. Så er det. Fordi vi stoppede med at lave clips. Han reagerede på vores clips. Det gjorde han faktisk. Ja. Det gjorde han. Og der ser han også, at han reagerer på et klip, hvor jeg siger, ej, jeg vil ønske, han lige lagde et link til klippet. Han ser det, og lægger ikke et link til klippet. Nej, det gider han sgu ikke. Sådan det jo. Det vil tage ham 30 sekunder, men sådan det. Jeg finder. Nej, det gider han ikke. Det er jo games to gamer, ikke? Ja, præcis. Nå, hvad har vi ellers? Skal vi lave den klassiske, eller hvad? Jo, ved du hvad? Jo, det kan vi godt. Fordi jeg vil sige, jeg havde ikke noget andet. Men det vil jeg godt tage under vores uge. Okay. Ja, men jeg bare lige advarer sådan folk over de næste par podcasts, jeg kommer til at gå et par gange. Okay. Altså, jeg skal pisse. Fair. Ja, fair. Så I kan lige starte med jeres uge. Ja, Cross, vil du take it away? Det kan jeg faktisk godt. Jeg glæder mig altid til at høre din uge, Cross. Gør det, mand. Ja, det er altid den bedste, fordi vi hører ikke noget fra dig, så nej, præcis. Det er også mig, der laver klantemæssigt, så der er mega meget at sige her. Præcis. Udover at jeg absolut ikke har lavet noget som helst. Intet? Ej, jeg har lavet en lille smule. Altså, selvfølgelig sådan
The usual, jeg har jo sovet og sådan noget. Så jeg har lavet noget. Det er sindssygt, hvis I men on a real one, on a real one. I fredags var jeg til bisættelse. Ja. Yeah. Min farfars bisættelse. Ja. Yeah. Og det var fandme smukt. Ja. Yeah. Og jeg elsker, at altså min farfar var ikke sådan en særlig religiøs mand. Så hende bede damen, hedder det så, hvis jeg skal være korrekt, kommer op og ligesom starter bisættelsen, og så siger hun bare, ja, jamen, Palle, altså min farfar, ønskede ikke nogen præst, så det er bare mig, der kommer til at stå heroppe. Han havde legit, mamma, han havde været på sin deathbed, og bare sagt, til min begravelse, eller til min bisættelse her næste år, når jeg er krasset af, skal ikke være en præst. Det havde han alligevel energi nok til at få frem i sig. Altså, hvad der respect the man. Så, men det er åbenbart en, jeg ved ikke rigtig sådan, hvad konteksten er, men jeg tror, det er en, vi sådan kender, en bededame der, og hun er sygt dygtig, virkelig sympatisk, og det, der er så fedt, det er, at altså, hun holdt sådan en tale, hvor hun jo egentlig bare havde spurgt de forskellige familiemedlemmer og relateret sådan noget ind til ting omkring min farfar, og så lavede hun ligesom sådan, ligesom kædet det sammen til en tale, og det var sygt flot. Mm. Så det var meget rørende, og han havde så også ønsket min farfar, at Helena skulle synge. Det så jeg godt på din historie. Til bisættelsen, ja. Ja. Og det var faktisk, og det ærger mig virkelig meget, fordi han havde faktisk været ude ved ham lige inden vi tog på ferie. Vi tog afsted om lørdag, jeg tror vi var ude med ham, hvis det ikke var fredag, så var i hvert fald torsdagen inden. Hvor han nævner den her, en eller anden sang, han rigtig gerne ville høre hende synge. Så siger jeg til ham, prøv at høre farfar, altså, nu smutter vi skulle noget, og jeg skal på ferie lige om lidt, men når jeg kommer tilbage, så lover jeg dig, vi kommer herud, så synger hun den for dig. Så jeg tænker, jeg lover dig det. Og tilbage om en uge, så du har lige ud lige nu, my brother. Ja. Og så er det bare, ja, så går der så en uge, og så han, ja, han dør jo så aften, hvor vi er på vej hjem, så var sådan, den har virkelig sådan gjort ondt, ja, at han ikke lige fik den med, når nu han havde ønsket det. Men han havde så åbenbart ønsket det, så der var han lå, og faktisk var ved at ligesom sige farvel, hvor han så havde sagt, at han ville gerne have, at hun skulle synge den til bisættelsen. Så det var glad for, at hun fik mulighed for. Du er virkelig rørende. Og hvor fanden med... Puha. Altså, jeg græder og så videre, men der var også nogle gange, hvor jeg virkelig nødt til at sidde og kigge op, bare sådan, bare holde det inden, for det altså, havde bare været en mess. Altså, fuldstændig. Ja. Jeg har aldrig været til en bisættelse før. Aldrig? Nej, same. Jo, jeg har spørgt min egen farfar. Ah, okay. Fuck. Det er vigtigt, at han heller ikke. Det er fordi, det er så... Hvor fanden har det været? Det har været 2017, tror jeg da. Ja. Nå, fair. Ja, så det er også noget tid siden. Men ja, men det er heller ikke sådan en ting, man skal være ked af, ikke rigtigt at have været til, kan man sige. Det er meget tough. Ja, jeg var med til at bære ud, jo. Ja. Ja. That's a tough one. Ja, når man først har set de der fodboldcompilations, hvor folk de vælter på banen. Det er lidt ikke havde, hvis du gør det med en kiste. Ja, der er super frat på en. Ja, men det kan jeg så komme ind på, fordi jeg skulle også være med til at bære. Min farfar, vi blev enige om, at det var børnebørnene, der skulle gøre det. Og vi gik lige frem sådan en super strong bunch eller noget. Og sådan en kiste er altså ret tung, og der ligger trods alt også en person inde i. Ja. Det er ikke bare lige sådan noget, så jeg står i midten. Tag min højre hånd, og vi sådan, 3, 2, 1, op. Og lige snart vi hiver op, bare sådan, fuck, det bliver den længste gåtur i mit liv. Hvor langt er det? Jamen, det er op fra alteret, hvor kisten ligger. Ja. Og så skal du hele vejen gennem kirkegården selvfølgelig, ud af kirken, og så holder lige vognen sådan lige en 10 meter foran kirken, eller sådan noget. Så jeg ved ikke engang, om 40 meter kan gøre det, men noget i den stil, eller sådan noget, det er i hvert fald sådan, måske en 50 meter, eller sådan noget i den stil, føles meget længere end det, men, fordi jeg hiver bare fat, og shit, fordi vi kan jo ikke bare, sådan, fucking løb, spæn ud til bilen, get him out of here, run, for helvede, vi var nødt til at gå sådan, stille og roligt ud, og jeg har bare fat, tænker, det bliver en lang gåtur, det her, mand, og det var jo ikke mere end, det er ikke engang, føles ikke engang som, et minut eller sådan noget, vi går med ham, det er jo ikke lang tid, men det føles bare som en evighed. Og det der sker, det er, at min hånd til sidst, jeg har ikke mere blod i min hånd, for jeg bare klemmer så hårdt fast i den der kist, og min hånd blev mega svedig. Ja. Så jeg kan mærke, da vi sådan begynder at gå ud, da vi begynder at gå ud af døren der ved kirken, af porten, jeg bare mærker, min hånd er væk i slip. Og der er altså stadigvæk bare sådan en 10 meter eller sådan noget hen til den. Jeg siger, nej, fuck,
fuck, det er bare løgn, det her, det er bare fucking løgn, det her. Og problemet er, at når man sådan, når ens hånd bliver sådan sved af, så vil man gerne lige sådan rette op. Mm. Men jeg har ikke mere blod i hånden. Så jeg kan ikke fysisk bevæge mine fingre. Og det var noget af det mest syre show nogensinde. Fordi jeg vil jo gerne sådan lige ret, sådan lige give ordentligt fat, og lige sådan, lige tage min hånd ned en gang. Og det kunne jeg bare fysisk ikke. Og jeg står bare sådan rigtig sådan, fucking bevæg dig nu, hånden, gør et eller andet. Jeg kunne ikke noget, og jeg kigger bare på den bil, og jeg siger, nej, fuck, det her, det går ikke. Jeg når heldigvis lige præcis at komme hen til bilen, og vi ligger den. Altså, jeg kunne bare give slip, og jeg tænkte bare, fuck. Altså, hvis jeg var ikke sjov, hvis vi skulle have båret ham bare 10 meter længere op, så havde jeg givet slip. Sygt. Skal bare have straps på? Ja. Yeah. Hvorfor var jeg lige også sygt? Det havde også været sygt. Det havde jeg rated for. Ja, fair. Det var crazy. Det var ikke gennemtænkt. Nej, åbenbart ikke. Det ved jeg til næste gang. Prøv at tænk den næste bisse, 7-9-13 og alt det der fisk der. Det er Kevin. Synes det? Damn. Det er Jack Asas video. Ja, det er rigtigt. Nok ikke lige så tung en kiste der bærer. Jeg tror også, man kan klare den, ja. Okay. Men altså, jeg står bare og curler Kevin eller sådan noget lige pludselig. Ja, du ved bare, han ryger ud. Sådan, snakker, har du stadig tænkt dig sådan? Ja, det bliver man nødt til. Ja, det skal jeg gøre. Jeg ved ikke, hvordan det skal gøres. Jeg kan nok ikke lege en kirke. Det tror jeg faktisk ikke er så dyrt. Og lege en kirke? Det ved jeg. Okay, det kunne faktisk godt være, det er dyrt. Jeg ved det faktisk ikke. Nej, men det kunne være noget, man skulle tjekke op på. Ja, hvis Kevin bare levede sådan lidt længere, så ville der være chance for, at vi kendte nogen, der fik et barn, der skulle afholde konfirmation, til de fandt ud af det. Mm. Men det er også, du kunne også bare spørge. Vi kunne også bare spørge vores forældre. Ja, men det andet har bare været lidt sjovere. Det kunne det. Ja, det vil nu siger jeg bare noget. Hvis du har tænkt dig noget som video, det vil miste sin charme, hvis det ikke er en kirke. Ah, det er sygt. Det synes jeg. Hvis vi sidder her. Nej, men du ved, jeg tænkte sådan udenfor, man ligger og graver ham ned, eller sådan noget. Find et græs herhjemme. Sådan udendørs begrænset. Okay, fair nok. Men en kirke ville bare være federe. Altså, det skulle være sådan rigtigt. Altså også hvor der står bare en præst, der bare sådan tager sig seriøst. Fuck, jeg skal bruge 20.000 på den video. Ja, til jord er du kommet. Oh. Til jord skal du blive. Jeg skal blive en sponsor. Og bare hæve en ære op sponsor. hvis præsten begynder. Sponsor. Når vi sidder sådan igennem, så går jeg amok. Det værste er, jeg er Raid Shadow Legends. Det værste er, jeg er sygt bange for Kevin, fordi han er blevet mega fed. Okay. Jeg aner ikke, hvad der sker. Sådan, Laura, hun havde grineflip nærmest forleden, fordi hun tog Kevin op, og så var hun har aldrig set sådan en fed hamster før. Så jeg er bare bange for, en dør af fedme. Det var sådan det. Hvis det står på hendes begravelse, døde af fedme eller et eller andet. Yeah. Fuck, man. Jeg lover, jeg skal nok prøve at sådan hook de mest random mennesker op til at lave en tale om Kevin. Som aldrig mødte om før. Åh, det kunne være så sjovt. Ja. Hvis man bare lige kunne sådan, bare lige Sønder og Casey, der står deroppe. Det var sådan en tale, hvor de er bare en dyb søgelse. Okay. Det var faktisk ikke. Ej, det kunne ikke. Man men jeg, ærligt, jeg ved ikke engang, hvordan jeg kommer til at håndtere, når Kevin dør. Fordi det er jo sådan, det er jo bare et hamster, men det er stadig sådan, damn. Den måde, Kevin kommer til at dø på, det er jo, at jeg en dag åbner hans bur, og så manden ligger bare dead. Ja. Ja. Og den dag, altså da vi kom hjem fra Malaga, jeg er sygt nøje på. Så han havde været alene i 5-6 dage jo. Ja. Men han havde overlevet. Altså, fyldt vand, alt det der fisk. Ja, selvfølgelig. Og styr på det. Han klarede den. Jeg ved sgu ikke, ja. Det er meget spændende. Meget spændende. Big up, Kevin. Ja, may he live a long life. Jamen, jeg har faktisk ikke med den her vlog her. Det er måske lidt dårlig stil. Det er det faktisk. Du skal jo bruge lidt clips til en video. Eller noget. Altså, han kunne da være fremdelen med i stedet for mig. Ja, det kunne han. Ja, det kunne han. Jeg ved ikke, om lige så mange videoer. Vi skal have et Kevin edit på et eller andet tidspunkt. Jamen. Oh, true. Det jeg burde lave edit. Ja. Jeg tror du sagde en Kevin Reddit. Åh, det kunne jeg. Han er helt Reddit kun til Kevin. Jeg burde lave en separat Kevin video. En Kevin kanal. Måske en Mattemus video, hvor Kevin bare sidder 10 minutter, og så reagerer på den. Det er første aprils video. Ja, jeg putter ham ned i hjørnet. Det er faktisk været sjovt. Ja. Nå. Ellers er det. Ja, well, jeg vil sige, at jeg ramte i går for første gang fitten i meget lang tid. Nej, mange tak, mange tak. Nej, det klap der. Jo, okay, ja, vi er nødt til. Ja. Ja, come on, big man, kom nu. Nej, ikke sådan en gang. Vi skal se noget mere. Kom on now. Ja. Jeg skal se mere, Kraus. Ja, fair. Men altså, jeg vil sige, det var en god oplevelse. Det var godt. Altså, det var egentlig, fordi det blev meget deep lige pludselig. Men jeg var sygt deprimeret i går. Jeg havde en virkelig lortet dag i går. Ja, og så var jeg sådan lidt, ved du hvad, folk siger, man, hvis du har det shit, hit the gym. True. Så jeg var sådan, why not? Der er sgu ikke noget at miste på det. Så jeg tog det op, og lavede bare lidt forskellige øvelser, som jeg plejer, så den skulle lige se, hvor mit niveau lå selvfølgelig, og sådan noget der, og trænede skulder og triceps i går. Og jeg kan godt mærke, at jeg ikke har trænet i meget lang tid, fordi min arm gør
fucking ondt. Altså, jeg skulle sådan, jeg lå på maven tidligere, og skulle så skubbe mig selv op. Ja. Og det kunne jeg ikke. Nej. Så jeg var nødt til sådan at roll over, og så sådan 1, 2, 3, op af sengen. Fordi jeg var bare totalt fucked. Det er godt, det er godt. Jeg er virkelig bare sådan at have dem sådan op her. Nej, det går ikke. Så det er jo tydeligvis virket. Og det var en fed oplevelse, fordi jeg var sjovt nok færdig, og faktisk, sjovt nok, har det godt bagefter. Wow. Havde det bedre mentalt end inden da. Så det var ret fedt. Så det håber jeg på, at det kunne være et way of call, og at blive lidt mere consistent med det, nu hvor jeg ligesom faktisk har oplevet virkelig psykisk den fordel. Ja, det har du aldrig gjort før, eller hvad? Nej, faktisk ikke. Crazy. Ikke rigtigt. Ikke psykisk fordel? Altså, til en vis grad, men det har mere været, altså, de gange jeg har trænet, så har det været, fordi jeg faktisk har været i godt humør, og været sådan, nu har jeg så meget overskud, nu skal jeg ned og træne. Så det har ikke sådan, så det kan godt være, at det har gjort en psykisk forskel, men jeg har jo været i godt humør før alligevel. Ja, okay. Men her gik jeg fra at være i pisse nederen humør, og ikke har lyst til en skid, til at jeg faktisk bare var sådan lidt, damn, we good. Ja. We chilling. Så det var, jeg føler, det er første gang, jeg har faktisk oplevet det. Ja. Det er sjovt, fordi jeg føler nemlig sådan, at min vægt har ikke ændret sig sådan super, fordi at manden tog lige nogle kilo på noget Malaga, selvfølgelig. Så jeg har jo lige tabt dem igen og rådet tilbage der, hvor jeg måske var inden Malaga. Ja. Men jeg kan bare mærke på alle mine sådan kropsdele, jeg jo træner, at det føles bare mere lækkert. Altså det er ikke fordi, jeg nødvendigvis er blevet større på den her hvad, halvanden måneds tid, eller et eller andet sådan meget større. Men jeg føler bare sådan, jeg kan mærke, at jeg gør noget for mig selv, og derfor så har man sådan godt med, altså sådan, jeg har ikke sådan tabt mig, men jeg føler alligevel, at jeg har gjort noget. Ja, lige præcis. Så det er sådan lidt, det er sådan det vigtigste. Det ja. Ja. Det er nemlig det. At bare have følelsen af, at man har gjort et eller andet. Ja. Det kan være nok til at være der igen. Den bedste følelse for mig, det er, når man har trænet biceps, og så man kan kun stå sådan her. Du kan ikke strække dine arme ud. Ja, præcis. Står sådan. Ja, fuck. Hvorfor er det, man har det egentlig? Hvorfor lige med bicepsen? Sådan det der med, at sådan, få det at strege. Ved du ikke, hvad jeg snakker om? Overraskende ikke, nej. Seriøst? Ja. Yeah. Når du har trænet en bicep, så det der med, at du, din arm, sådan, du ved godt, hvad jeg snakker om, ikke? Du føler sådan, din arme nærmest er den, som sådan brækket arm. Ja, eller præcis. Man kan ikke sådan rigtig sådan få den. Jeg tror bare, det er, fordi det er så lang tid siden, jeg sidst har haft sådan, hvor jeg har kunne mærke det på den måde. Nå, fair. Ja, fordi jeg tror lige det første par måneder, når det er overstået, så er det ikke, fordi du sådan er øm længere, ligesom de første par gange. Nej, det er rigtigt nok. Det er hurtigt, man stopper med at være. Jeg startede med at træne, og det er sådan, jeg skulle til at træne lats. Det er den værste smerte, hvor du ikke kan få din arme højere end det her. Ja. Og du bare, det er oprigtigt det værste. Ja. Men, den ramte jeg faktisk også lige en øvelse med i går. Jeg lavede det der lat pulldowns. Ja, smart. De er gode. Ja, det er virkelig gode. Så hvis du får straps, så bliver det endnu bedre. Se det bare. Okay. Men havde du ikke det der i starten, da du trænede? Det skal sgu nok passe. Det kan jeg sgu ikke rigtig huske. Vildt nok. Jeg tror aldrig rigtigt, vi har virkelig ikke ret meget fokus på arme. Det går vi ikke rigtig så meget op i. Okay, fair. Ja. Sure. Ja. Well, jeg har ikke lavet mere. Men så er det jo godt, at I to har været i fuld gang. Det skal jeg love for. Jamen, så er det jo godt, at jeg har været en god kæreste i forhold til dig, fordi at jeg valgte jo at holde Valentine, som han ikke nævnte. Okay, det har jeg også været ude at spise. Du nævnte bare ikke, så jeg tænkte bare sådan, det er ikke vigtigt for dig. Sådan. Jeg ved ikke, vi var ikke engang ude på Valentinsdag, det kunne vi ikke, så vi var ude den 5. Altså, vi tog heller ikke ud at spise, fordi det synes jeg også bare sådan, det er bare en dum ting at gøre. Ja, præcis. Man er direkte selvmord. Ja, ja, fordi der er sygt proppet. Ja, ja. Også bare sådan. Men jo, vi er ude at spise, mand. Okay, nice. Okay. Altså, lov jer, vi fik også endet noget mad og sådan slappet af derhjemme. Og sådan stille og roligt Valentine-dag og alt det der. Jeg gav lidt ruse og alt det der. Selvom jeg jo faktisk synes low-key, at det begyndte at være lidt et dumt move at give blomster på Valentine. Sådan, jeg tror ikke, det er noget, jeg vil gøre fremadrettet. Fordi jeg synes, det er et dumt signal at sende. Fordi jeg føler, at når du giver blomster på Valentine-dag, så giver du blomster til din kæreste, fordi det er Valentine-dag. Så giver du ikke blomster til din kæreste, fordi det havde jeg lige lyst til at gøre. Okay. Sådan. Og jeg tror også, at Laura vil nok 9 ud af 10 af gangene, eller 10 ud af 10 af gangene, blive mere glad, hvis jeg dukker op i dag med blomster for hende. Fordi hun vil være sådan, what the fuck, hvorfor gør du det? Nå, men det er, fordi jeg elsker dig. Men du skal stadig gøre det. Fordi imagine sådan, hun lige mødes med vinderne, og hvilke roser fik I, eller hvilke blomster fik I? Og jeg fik ikke. Nå, okay. Ja. Det er også så den skal bare krydses af. Ja, men sådan, så kan man også være sådan lidt sådan, nå, jeg fik her for en uge siden. Præcis, anyways. Så kan hun vente om at sige, min kæreste elsker mig så meget, at han behøver sikkert gøre det Valentinsdag. Præcis, han viser mig, der er der dag. Ja, så bliver hun bare. Så bliver hun bare aftalt. Det ved jeg ikke. Jeg synes, det er sådan lidt, ja, der behøver ikke at blive stillet krav til Valentinsdagen. Det er lidt en overrated dag, low-key. Det er virkelig en, ja, den er lavet bare for
Og det er sådan amerikansk, rigtig typisk amerikansk ting. Du skal bare sælge noget, okay? Ja, det er bare med at sælge en hel masse, og det virker jo. Altså butikkerne er jo propfyldt med you name it. Altså, det ene chokolade efter det andet, og blomster, og alt muligt. Det er rigtigt. Agreed. Men ellers, så ud over, vi lige fejrer valentinsdag, så har jeg faktisk ikke lavet så meget. Jeg var jo lørdag til kamp med Birkene. Det kan vi lige snakke om lige om lidt. Og så har jeg spillet paddle. Fitness blev passet. Bang, bang, bang. Ny YouTube-video i dag. Bang, bang, bang. Og mandag i går, manden blev endelig kaldt ind igen, som vi gør. Yes, yo! He's back. Og jeg har faktisk et spørgsmål til dig. Ja. Jeg blev for første gang kaldt ind som vikar til at være gårdvagt. Oh, ja. Det er jo kun 20 minutter. I forhold til løn der, hvad... Altså, der hvor jeg arbejder, der er... Er det 50% ned, eller...? Der er bare sådan, altså... Okay, du ved ikke helt, hvordan det fungerer, det ud. Men ved os, der... Lad os sige, du får 100 kroner i time for en time, ikke? Ja. Hvad vil du så få som gårdvagt? Det samme. Svæv. Og det er fordi, dine pauser er betalt. Det er det i hvert fald også. Som vikar, så er dine pauser også betalt. Så når du sidder, og du har almindelige spisepauser, og du skal have timer bagefter, så får du også fuld løn der. Og det gør man så, fordi de der gårdvagter går bare på skift blandt lærerne. Og der kan du så bare være heldig slash uheldig, hvordan du ser på det, at du skal dække ind for en lærer senere, som heller ikke er der til at tage sin gårdvagt, så du tager os lige vedkommendes gårdvagt. Og der får du bare præcis den fuld løn. Det gør vi. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer på jeres skole. Jeg spurgte min chef om det, hun var sådan, ja, jeg får fuld løn. What the fuck? Nå, jamen fair. Easy money stand. Jeg havde også lige 2 timers idræt, hvor det gik ud på, at vi skulle gå ned i en skov, og så var der sådan nogle gynger, som vi skulle ned af. Og det er jo det der med de der timer, der, de er jo kun 45 minutter per time. Ja. Så vi skulle lige bruge tid på at samle dem og gå derned. Ja. Og det bruger vi nærmest første time på, så er vi dernede i 20 minutter, og så tilbage igen. Ja. Så det var sådan en syg luksusdag. Så blev jeg kaldt ind til, jeg blev kaldt ind til 6 timer. Fuck, så det var sgu lækkert lige at komme ind igen. Så nu er back, udover at... Jeg har det sgu lidt dårligt, når jeg skal skrive de her beskeder med, hvor overblikket er, hvad jeg er til rådighed. Fordi så skriver jeg mandag 8-15, tirsdag ikke til rådighed, onsdag ikke til rådighed, torsdag ikke til rådighed, fredag 8-15. Ja, så, så er det bare lige 3 dage igen, hvor jeg lige det kan jeg se. Dommer mig lidt. Men det er jo. Altså, jeg er bare glad for lige at blive kaldt ind igen, så må jeg ikke have gjort det så dårligt. Jo. Så. Nej, åbenbart ikke. Nej, jeg tror, jeg vil blive fyret eller sådan. Jeg havde gjort det endda. Og jeg for første gang... Jeg blev faktisk deprimeret, fordi så havde jeg den første time i noget 5. klasse, og der var en, der havde fødselsdag, og blev 12 år. Okay. Og jeg fik et stykke kage, så tænkte jeg, bro, det er jo lifehack det her, når de har fødselsdag. Så kommer hun op og spørger sådan, må jeg godt dele ud? Bro, selvfølgelig skal du dele ud, når jeg er her. Og så får jeg et stykke kage, helt sikkert. Så kiggede jeg ned på hjørnet af min computer, hvor der selvfølgelig står 2024, og så kom jeg til at tænke på 12 år. Okay, så hun blev født i 2012. Damn. Ja. Og så blev jeg sygt deprimeret. Så var jeg sådan... I fucking 12, dude. What the fuck? Ja, det er faktisk vildt at tænke på. Det gør også noget, at vi er tættere på 20, 40, end 28, end 28. Jamen, ikke starte sådan noget der. Det gider jeg ikke høre på. Så det er lidt skræmmende. Det er faktisk fedt klamt. Ja, jamen, jeg var bare sådan tusind, så what the fuck? Altså, jeg gik i sådan 3. eller 4. klasse der. Jeg er bare old. Nå, men ja, det var lækker. Ellers så, Birkenekamp kan vi jo så snakke om sammen, kan man sige. Eller alle sammen, faktisk. Ja, Merns med, og begge med. Jeg var faktisk, at begge han skulle med på den der podcast. Det kunne have været lidt sjovt. Ja. For der er sikkert meget at snakke om. Jeg tænkte bare, han spillede jo trods alt også kampen, og vi har aldrig lavet 4-mands-podcast, også 4, tror jeg. Nej, jeg tror faktisk ikke. Så jeg tænkte, det kunne være, at man skulle have gjort det, men... jeg var sådan, nej, det er ikke fordi, jeg følte, vi manglede noget at snakke om alligevel. Nej. Det er nok noget, man skulle gøre, når man strugglede. Ja. Men så du done? Ja, done. Ja, så kan vi jo passende hoppe ind til Birkene. Vi havde første træningskamp lørdag hjemme på vores træningsbane, fordi at vores kampbane må vi ikke bruge, før sæsonen starter, desværre. Så vi spillede på, hvad der ikke var det bedste underlag nogensinde. For en lorte bane. For sit liv. Men der, over på hoppingsbanen, den er jo ikke bedre, er den? Nej, ikke lige nu, men det er den blinde forhåbentlig. Ja, okay. Ja. Tænker jeg. Uden at vide, jeg har faktisk ikke kigget over. Men jeg vil håbe, den er lidt bedre nu, hvor der bliver trænet på den her. Ja. Ja, anyways, godt at komme i gang. Vejret var fucking klasse. Yes. Altså, der var sådan fuld sol og 8 grader. Yeah. men det føles virkelig bare varmere, når man render rundt derinde. Jamen også, fordi der var ikke rigtig noget vind, så det er bare... Nej, altså, det var, bare var sygt lækkert, og der var fyldt op med tilskuere tydeligvis. Ja, det er rigtig nok, stor kamp. Hele Kraus-familien mødte op, Mørnes mødte op, sensationelt nok. Ja. Og jeg tror også, Ryslinger, de har taget hele deres by med. Livestreamet kampen på Instagram, og you name it.
Og det var egentlig bare overall bare fedt at være i gang igen. Vi står dårligere sted, end vi gjorde, da sæsonen sluttede, med folk, der er daffet fra klubben, i forhold til, at der ikke er kommet noget nyt til nærmest. Så det bliver lidt spændende i forhold til, at vi skal spille sådan en oprykning den her sæson. Men, nej, jeg vil forsvare vores hold at sige, at vi mangler altså en 2-3 i startopstillingen, som vi plejer. Ja, men den ene er også stoppet. Og ja, ja. Der er to af dem er stoppet. Der er jo kun Bremer, der kommer tilbage. Jamen, hvem er to stoppet? Lind og Munksø. Nå, er Lind også stoppet? Ja, han er daffet til Australien. Åbenbart. Damn. Ja. Den er ikke god. Nej. Den er virkelig ikke god. Han er den eneste, vi har, der er sådan rigtig hurtig. Ja, præcis. Ja. Altså, ja, jo, han Simon er okay. Men ja. Ja, så vi er blevet svækket lidt der. Ja. Så det er lidt spændende, men jeg synes, sådan, ud fra igen Rysling, at de har gjort det godt. De har nærmest vundet alle deres kamp. Og synes, vi var bedre end dem. Ja, jeg synes, at vi så ikke lige kunne løbe de sidste 30 minutter eller sådan noget. Og han kan se direkte på et hjørne og et dumt straffespark til sidst. Det er, hvad det er. Men sådan, vores første halve time var perfekt. Ja, det var det. Det var virkelig, virkelig godt. Men ja, vi tabte 3-2. Begge han kom og spillede anden halvleg. Det gør han. Så havde vi Jones, der spillede hele kampen. Mm. Eller lidt ind og ud. Mads spillede hele kampen. Ja. Gjorde du? Nej, jeg havde lige 10 minutter ude eller andet. Nå. Præcis. Ja. Okay. Men, der var du færdig. Ja, det, altså der gik det op for mig sådan, fuck, det går vi i gang med preseason. Fordi altså, jeg plejer, vil jeg jo selv sige, at have det relativt fint med at spille 90 minutter. Men jeg havde lige en periode efter en halv time, 35 minutters tid, tror jeg det var, hvor jeg var knækket. Okay. Altså sådan, der kunne jeg godt mærke, at altså, der gik det bare op for mig i hovedet. Åh ja, det er en træningskamp, prøv at lad mig lige gå ud og få noget luft. Hvis det havde været en ligakamp, så havde jeg nok stadig bare blevet ind, fordi jeg bare gerne ville spille så meget som muligt. Ja. Men lige her, der var jeg sådan lidt, okay, så hellere lige komme ind og, eller ud og få pusten. Ja. Jeg tror også, jeg røg ud efter 75 eller sådan noget. 75. Og var sådan, jeg har ikke behov for at skulle ind igen. Jeg var dead. Det var eddermame hårdt. Men det var sygt fedt at komme i gang igen. Ja. Og spille lidt bold. Mega lækker. Altså, det var selvfølgelig lidt tricky med banen. Det var lidt svært at ligge en første gang i aflevering. Og det var generelt også lidt en svær kamp på midtbanen, fordi det er det der med, når du får bolden fra forsvarsspilleren, du skal holde øje med så meget, bolden hopper, og kan lige kunne tæmme, og så skal du også kunne vinde, og så skal du også kunne sætte en mand. Og det er bare, når du spiller på det græs der, så gør det sygt tricky. Ja. Men, synes vi gjorde det okay der. Jeg er nødt til at begge Stengel op. Ja, det var godt. Fordi jeg synes, han havde en god kamp, og nu har jeg hørt meget fra ham, fordi vi har spillet CS jo, at vi har jo grint det på podcasten der, og så videre. Han kommer over til mig efter kampen, Stengel, og han siger, I er nødt til at give mig shout-out. Ja, altså. Man bliver nødt til at begge... Han blev så meget gange på midtbanen, tydeligvis. Tydeligvis. Jeg synes, han har nogle gode ting i sig. Sådan, der er... En ting, jeg blev lidt frustreret på et eller andet tidspunkt af kampen, det var bare lige sådan en meget simpel spilforståelse. Sådan det der med, at han stod lige banemand. Okay, hvis du lige rykker op en meter herover, så kan du få bolden af mig. Ja. Hvor jeg lagde bolden der, hvor han sådan lidt, den får han ikke, men det var fordi, du står banemanden. Ja. Men sådan alt andet, sådan hans presspil, og synes egentlig ikke, han tog så mange dumme beslutninger dernede. Det gør virkelig han var generelt, altså virkelig, det skal jo ikke lyde så negativt, men når man tænker på i forhold til, hvad man normalt ser, Stengel kan finde på at gøre. Mm. Ja, brother, han er dumbest for at komme der. Ja, men han kan lave brain farts nemlig, og det synes jeg ikke, han gør så meget. Han kom op og lavede sygt gode og virkelig gode tackling også. Ja, vores presspil, det er det bedste presspil, jeg føler, vi har haft meget længe. Ja, det var vildt godt. Altså, de kunne jo, det eneste, de endte med at køre på, det var lidt det der spark langt, og så kunne vi lægge pres på dem. Så det var rart at se, ikke fordi vi havde en decideret gameplan. Men det endte vi med at få inde på banen, for vi ligesom fandt ud af, hvad der virkede. Jeg synes vores, altså sådan en som Lowe, der er stinkende ringe med fødderne, spillede sygt godt med fødderne, hvor han bare kunne nærmest lægge den direkte på midtbanen til tider. Det er ikke en mand, der normalt kan det. Det var godt at se. Ja, du skal bare, hvis vi bare kunne skabe lidt mere i åben chance. Jeg venter stadig på den dag, at vi lærer at lukke cutbacks. Jeg lægger alt, jeg er basically Martin Ødegaard position hver fucking gang. Ja, ja. Og Nico, han nægter at gøre det, og Simon, han gider heller ikke gøre det. Nej. Du kan råbe alt det, du vil, nej, det kommer ikke. Nej. Så vil jeg hellere lægge et indlæg ind på forreste, hvor mål man bare griber bolden. Ja, lige præcis. Ja. Det er rigtigt. Men ellers var det fint frisk. Ja. Det var klart et bedre hold. Altså, de scorer på de tre sådan, afslutninger, de har. Ja. Men de manglede også rigtig mange. Ja. De manglede rigtig, rigtig mange. Så jeg tror også, at når Rysling får hele deres hold tilbage, så tror jeg også, de spiller langt bedre, end de gjorde den dag. Ja. Ja, det tror jeg også. Men igen, det er også begrænset, hvor godt man netop kunne spille, også bare i forhold til dem på den bane. Ja, vi spillede på med de huller. Jeg 100%. Havde på et tidspunkt den første gang, så var jeg tilbage til Store, som bare rører over hans hoved. Det som han lige skulle tilbage og samle op. Og altså, jeg når knap nok rørbolden, inden den flyver op til hovedet. Ellers så synes jeg egentlig sådan, på det personlige punkt, så synes jeg faktisk, det gik fint derinde. Sådan, også i forhold til sidst, jeg spillede udendørsfodbold. Jeg spillede udendørsfodbold, men udendørsfodbold sidst, jeg rørte det, det var der, jeg brækkede næsen. Det var der, sidst vi spillede. Og jeg har ikke været til nogen udendørs træninger eller noget, så det var sådan ret lækkert
feeling. Jeg kunne godt mærke, at jeg var sådan lidt sløv i sådan de forskellige ting. Jeg kunne godt mærke formen, den same ned ad bakke. Så jeg var egentlig ret tilfreds af sådan første halvleg, og så anden halvleg, der gik de sgu ned ad bakke for mig. Jeg ghostede fuldstændig anden halvleg, jeg ved ikke. Jeg nåede slet ikke at få bolden, så jeg blev slet ikke involveret i noget. Jeg har sådan en aktion, hvor vi spiller noget på kanten der, og jeg får slået et relativt godt indlæg, hvor de peger, at jeg skal lægge den der, hvor der så ingen, der møder den. Men det er sådan set det eneste, der sådan sker der. Og så har jeg et frispark, jeg sjæl for dig, hvor jeg vælger at plukke den i muren. Det var også relativt dumt. Ja. Var det begge, du ramte det mindste? Det var lidt det, jeg spurgte om han svarede mig bare ikke rigtig. Ja, han er bare gældt. Ja. Men ellers så havde jeg ikke så meget andet. Nej, så meget standard. Men det var en fed kammer, at være ude at se os. Ja. Der var god intensitet. Specielt til sidst. det gik lidt amok til sidst. Jeg vil sige, du altså sådan... Du prøvede faktisk at sætte en mand, eller sådan sætte nogle mænd. Ja, jeg tænkte, nu var jeg ikke spiller 10'er længere, og jeg skal sådan åbenbart skal til at spille kant, fordi vi har lidt, hvis du ikke rigtig løber så meget, så ligger vi der bare inde i midten. Ja. Men kanterne vil gerne have, at de skal kunne løbe bare en lille smule. Ja. Så tænkte jeg, okay, fint nok, du kunne jeg godt prøve lidt. Det var så lidt nederen, fordi jeg vidste, at sådan deres anfører og sådan gode spillere, han spillede en lille smule bak, så tænkte jeg, okay, jeg ved ikke rigtig, hvor god han var. Men jeg fik ham rent faktisk rullet en enkelt gang ned i hjørnet. Og så ellers. Det var så også, hvad det var. Altså sådan, så havde de en, der aldrig spillet fodbold før, nærmest, tror jeg. Det ved jeg ikke. Det gjorde jeg ikke ud fra, som spiller højre bak. Så ja. Det var bare at angribe ham gang på gang. Men jeg kunne også godt mærke, at der var spillet sådan en time. Så kunne godt sætte en mand, men når den næste beslutning skulle tages, så kunne jeg bare nærmest engang danne mig sådan luft til at kigge op. Så endte man bare, jeg spiller den bare til siden. Ja. Skal man lige få luft igen? Ja, det er også det, man ikke skal undervurdere med de kantspillere, fordi det er jo netop det der med, at inde på midten, der holder du dig sådan relativt højt tempo hele tiden, hvor du sådan er hele tiden i gang, og det der, hvor kantspillere, de rører helt ned, og så skal de helt op. Jeg hader det. Men så... jeg synes faktisk, det var sjovt nok at spille. Okay, nu har jeg spillet lille bitte smule højre kant, men det er jo venstre kant, jeg nærmest aldrig spillet før. Nej. Men jeg synes på en eller anden måde, jeg kunne se mere og følte mig sådan, altså til tider det jeg gjorde, fordi jeg havde Nico bag mig, der sygt offensiv, så kørte jeg lagde mig bare ind som sådan en ekstra, nærmest offensiv midt, så han kunne lægge sig ud ved siden af mig, så bakken lige pludselig skulle tage fokus på ham i stedet for mig, og så kunne jeg lægge mig ind omkring midterforsvaren i stedet for at følge op derinde. Så vi nærmest dannede et overtal deroppe, og det synes jeg var fint nok. Så nu må vi se, om det... Det er, hvor jeg skal spille i fremtiden. Ja, et eller andet sted, jeg er ligeglad. Jeg bare gerne spille. Ja, det sagde jeg også. Vi sad og spillede CS, store brigerne, og der snakkede de også lidt om sådan forskellige ting, man skulle prøve af. De spurgte mig. De havde meeting med mig. Jeg fik lige noget... Altså, sådan, mit ego det blev lige boostet, fordi de var sådan mad. Nu er det jo sådan, at Munchen han er smuttet, så du er jo førstevalget inde på midten nu. Så vi kunne godt tænke dig at høre, hvem du tænker, der kunne være en god marker for dig derinde. Så er jeg sådan helt sikkert. Bare snak bedre om mig. Okay. Ja. Men jeg havde lidt forslag, som jeg synes, vi skulle teste i træningskampen, eller så var der ikke sådan rigtig noget. Ja, jeg synes også, jeg håber også, vi tester mere af. Ja. Det kommer vi også til. Ja. I stedet for, at det bare bliver det samme. Altså sådan, så man rokerer lidt rundt, så vi finder ud af, hvad kan vi egentlig gøre? Færdig nok, hvis det er den samme formation, men hvis man det mindste prøver nogle spillere af på forskellige pladser. Ja. Det kunne være lidt sjovt. Men jeg sagde jo også til dem, hvis jeg skulle rykke et andet sted hen, for at vi skal teste noget af, så gør det. Ja. Altså sådan, de sagde jo også, Storen sagde til mig sådan, at han kunne selvfølgelig godt se mig lidt som kantspiller, fordi det havde spillet lidt for Birkene. Så sagde han også sådan, var det ikke noget, du havde været bak før han i tiden? Så sagde jeg, jo. Så sagde, det kan jeg slet ikke se. Så sådan, nå, okay. Men han sagde det var på en god måde, så jeg tager det gang. Fint træningskamp. Ja, det tager vi. Og tillykke til Rysling med Søren. Lidt drama til sidst der jo. Der var lidt slåskamp. Ja. Men hvad jeg kunne forstå det, så var det fordi, at den der vinger... til folk derude. Der kommer en bold ud på kanten, som Nico tror er ude, og som der er nogen ude fra Ryslinge, der vinker ude, og sådan, i seriebold, der er det sådan, når der eller normalt så får dommeren en til at stå en for at vinke derude, og hvis den vinker, så er den jo så ude, ikke? Spillet kører videre, alle begynder at råbe, bla bla bla, der bliver begået et straffe. Ja. Og så går folk jo selvfølgelig amok på dommeren, fordi at de tror, eller folk fra Birkene her føler, at den har været ude, og der er nogen, der vinker den. Men sådan som jeg kunne forstå det, så er det fordi, at dommeren har givet en, har sagt sådan, du er ham, der vinker den ud, og han vinkede den ikke ud. Åh, okay, så det var en anden, der vinkede den. Så der var nogle andre, der var to eller tre derude, der står og vinker, men dommeren siger, at han holder øje med en mand derude, og hvis han ikke har set, at han er vinker, så kører han spillet videre. Wow, okay, sygt. Det var sådan, jeg opfattede det i hvert fald. Ja. Men sygt. Unødvendig drama. Jeg synes det var pinligt at være. Det var det også. Det var det også. Jeg var så glad for at jeg ikke var inde på banen. Jeg stod bare og kiggede og håbede bare at dommeren slyngede gule og røde kort ud, så den bødekast den bare fik. Det var oprigtigt det jeg håbede på. Han kunne have sendt nærmest samtlige jeg spiller ud, mand. Der var bare nogen der var de sidder dumme. Ja.
Jamen, det var sådan lidt, jeg prøvede også bare hele tiden sådan klemme mig, og også være sådan, kunne du væk, altså det er en fucking træningskamp, ja, dude. Altså det er ikke fordi, og det er jo ikke engang fordi ryslinger, fordi jeg kunne forstå, at man blev sådan totalt sur over en anden, i forhold til at der er sådan sjove hype eller på TikTok, hvis det var fordi, man havde sådan had-rival til hinanden, men det her, det har jo været mere sådan i sjov, content-wise. Og sådan, jeg snakkede også med nogen inde på banen, sådan under kamp og så videre, hvor man bare havde det sjovt. Ja. Så sådan, de var gode mennesker derovre jo. Så. Ja. Den eneste, jeg ikke snakkede med, det var ham tøvleren der. Ham den hurtige. Ja. Nå, men... Han var det sidder dum. Han løg jo bare. Ja, præcis. Han var sådan, hvorfor? Det er kun dig og mig, der hørte den her samtale. Ja. Hvorfor står du bare og lyver? Hvis dommeren var her, kunne jeg forstå dig. Ja. Men du står og lyver mig op i ansigtet om ting, der ikke er sket. Ja. Så er sådan, okay. Og så begyndte, altså sådan, for eksempel Nikos tackling der, hvor man sådan, han fløj jo til munden og ned, og så lå han der i 3 minutter, og sådan, det var en hård tackling. 100% frispark. Du kan bare rejse op. Ja. Altså sådan, det var bare lidt unødvendigt. Nå, i forhold til den Nico, hvor han begynder at græde. Det synes jeg også var. Han virkede sådan lidt irriterende. Det var sådan lidt, okay, rolig nu. Ja, rolig nu. Det var også den ene. Han har nok også brug for at vide, det bare var en træningskamp. Ja. Men der er jo så en for vores hold, der får et rekord, og dommeren får lidt ro på alle og så videre. Jeg gik også over til dommeren, som beklagede. Jeg var sådan lidt sådan, jeg sagde til ham sådan, prøv at du har sgu gjort det rigtige. Ja. Og så sagde han tak, Matt. Ja. Nej, hvad? Så, fedt. Der var også en, der kom ind i sådan min chat i går. Sådan ting, han har set kampen eller sådan noget, og spurgte sådan, hvad jeg synes om dommeren i forhold til kampen, hvor jeg også bare sådan var hudløst ærlig. Jeg synes, den dømte en god kamp. Ja. Jeg synes ikke, han rigtig gjorde noget forkert. Det røde kort skulle have været røde kort, og skulle have været rødt kort før. Ja, misforståelsen derude, spil til, der bliver fløjtet, og den simple regel, det kan godt være, den bliver vinket ude, men spil, dommeren har ikke fløjtet. Jeg synes, han dømte en god kamp, og så ændrede tonen sig så i chatten, fordi det var ham, der var dommeren. Så, okay, fint. Så han... Jeg synes, altså, det var heldigt, jeg ikke bare sagde, jeg var fucking af. Ja, præcis. Men nej, men jeg synes faktisk, han, er dum. Ja, jeg synes, han var... Det eneste, jeg tænker mig lidt, der... Jeg hader det, og det er en ret typisk ting i sådan seriekampe og sådan noget der. Det er, at når indkast bliver taget ukorrekt. Ja. Det, der jeg tænker mig, det er, der er faktisk på tidspunkt allerede i første halvleg, hvor de laver et forkert indkast. Det var, han dømmer det. Så dømmer han det, og så siger han, dejligt, en dommer, der indser det. Mm. Men de har altså en på et tidspunkt, hvor... Den er jo ikke i nærheden af at være korrekt indkastet. Ja. Den dømmer han overhovedet ikke. Sådan, det er lidt ærgerligt, men det er ikke den største ting i verden. Det er ikke sådan de der store fejl, vil jeg heller ikke sige. Det er lige et indkast, jeg skulle lige glæde, hvordan den blev kastet. Ja. Det skal bare ikke spille. Det er bare lidt, fordi jeg synes faktisk, det var fedt, han først lagde mærke til det. Mm. Men jeg var sådan lidt... Altså, nu så jeg det heller ikke, for jeg var ikke inde på banen, så jeg kunne ikke se ordentligt, hvad der skete, men... Jeg tænker, han dømte jo, som han så det, og det kan man jo ikke sige så meget til. Ja. Ej, jeg har også et dumt moment med ham, hvor jeg spørger ham sådan, hvad siger tiden, dommer? Jeg tror faktisk, det er lige der, vi har indkasseret der. Det overvejede efter 5 minutter. Nå, fuck, jeg også. Hvad siger tiden? Ja, hvor han så siger 2-3 minutter, hvor jeg så stiller den dumme spørgsmål, sådan klassisk, sådan, tilbage, eller? Og så er sådan, fuck, altså. Og så står vi bare begge to, ham og jeg, bare begge to begynder at grine, og det er sådan, fuck, det var dumt. Hvem det var dumt. Så, hvad? To tilbage? Jamen, det var fordi, jeg, altså som om sådan, er der gået eller tilbage? Ja, jeg ved det godt. Så vi begge to, han kigger også på mig, og så begynder begge to at grine, så er sådan, ja, det skal jeg snakke ud kort for det her. Det var et absurd spørgsmål. Nej, det var dumt. Ja, det var for dumt. Altså, han var sådan, han var også meget hyggelig, og ja, meget, ja, god kommunikation, vil jeg sige, så. Rus til dommeren. Ja, det var sgu fint. Ja, men jeg glæder mig til næste træningskamp, fordi det er på kunst. Det kan jeg godt lide at spille. Nej, det er nok, jeg har det fint med, det ikke er kunst. Det tror jeg både min ankel og sådan, også fordi jeg kan godt lide at sådan gå i glidende og sådan noget. Mm. Det skal jeg ikke gøre på kunst. Nej, det er fair. Jeg går bare så meget op i det der med, at man kan få en bold sådan flad ved jorden, og så du kan tage den, som du gerne vil. Altså sidst jeg spillede på kunst, jeg ved jo godt, hvad der skete. Det er rigtigt. Der kom magien frem. Mm. Jeg er lidt spændt på den her, nu er jeg så ikke med, fordi jeg skal til Aarhus på søndag. Mm. Men den her kamp, det var sådan, det var Kims debutkamp jo. Hvor han lavede hat-trick. Oh, ja. Hvor vi bare parkerede os i 90 minutter. Og er det den, vi skal spille? Ja, og kørte kontra. Oh, fordi shit. De andre er så altså sådan position-based, hvor de slår sideskift ud til deres kanter hele tiden, og så bare kører ned og slår indlæg. Ja. Og du er bare tvunget til, fordi de er gode og spiller hurtigt og sådan noget, bare til at stille dig ned, og så må du køre på kontra. Oh, fuck, det bliver bare ulideligt. Ja. Men det kan være, det hjælper det på kunst. Det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg faktisk gør det bedre for dem. De var gode, de var sgu gode på bolden. Ja, de var nemlig ret gode på bolden. Jeg tror, jeg er ret sikker på, det er dem. Ja, fair. Nå. Så, men det er lidt ærgerligt, jeg ikke kan være med. Men jeg vil så sige, nu har jeg været op i dag og trænet ben. Jeg tror, det er fint nok med en pause. Hold kæft, hvor har det dræbt mig, det her at komme i gang igen. Fordi igen, det var første gang, jeg var på græs og spille fodbold siden vores sidste kamp jo. Ja. Så mine ben kan mærkes i dag. Ja, fair. Og hele kroppen føler jeg kan mærkes efterfølgende. Ja, fair. Har du ellers noget sidste analyse derovre?
Lad os fra sidelinjen. Jeg vil, to ting, jeg kan sige. Har du noget konstruktiv feedback? Jeg kan godt lide konstruktiv feedback. Konstruktiv feedback? Ja. Nej, jeg synes, du gør det godt, mand. Okay. Du er en af jeres mere sådan boldsikre spillere. Mm. Fordi man kan godt se, hvem der har lidt teknik, og hvem der stresser, når de har bolden. Ja. Kan man meget, meget, meget sødt at se på det niveau. ikke uden at nævne nogen navn. Men jeg har det sådan lidt... At se dig på bolden, ikke? Det er lidt ligesom... Det må være sådan, I har det, når Declan Rice har bolden. Damn! Ikke for sammenlignet med Declan Rice. Nu skal du ikke få meget sig. Men den der følelse, man har sådan lidt, okay, den er i sikre hænder. Den bliver ikke bare smidt væk. Fødder selvfølgelig, ja, selvfølgelig. Det er sådan lidt, der er nogle gange, hvor en spiller mod sig af bolden, hvor jeg tænker, fuck. Der kan ske alt muligt. Ja, men hver gang jeg selv spiller om sig, så er sådan, okay, fint, den skal nok blive taget hånd om, eller fod om, og ekspederet fint videre. Så det var meget fint. Jamen, jeg stemte også på dig som gammel spiller. Gjorde du? Yeah. Men det forstår jeg ikke. Damn. Netop bare fordi, at jeg synes, det kan noget at vide, når du har den, så mister du den ikke. Ja. Jeg vil sige, Stengel var bedre sådan defensivt, men på bolden, der traf du bare de rigtige beslutninger. Ja. Nærmest hver gang. Ja, enig. Jeg synes ikke, du lavede nogen dumme beslutninger. Men jeg synes, det der irriterer mig til tider, men det er også, der er nogle gange, der står jeg på bolden, og der venter jeg op rigtigt. Der var en gang, hvor du faktisk tager et løb, hvor jeg så ligger sådan en halv dårlig bold. Jeg ved ikke, om du kunne sådan en lang bold, sådan jeg prøver at slå på tvær. Men der nogle gange, der vil jeg gerne prøve at slå en lidt mere afgørende bold, i stedet for at gøre netop fucking Declan Rice, og lave det her basale hele tiden. Fordi så føler jeg ikke, at jeg er en afgørende nok spiller på banen. Men så er det også bare svært, fordi der er legit et moment, hvor jeg får bolden, jeg står ude ved jeres side, og jeg vil sådan gør sådan tag et fucking løb en eller anden, fordi jeg bare står klar til, jeg vil gerne kulde den ind, et eller andet, længere afgang. Jeg hørte, at du brugte dig på et tidspunkt. Jeg vil sådan, kan du løbe en eller anden, eller sådan noget. Det var den der situation ude på kanten, hvor Jake han ligger den til mig, og jeg har videre den her fucking KDB opportunity, for at bare lægge en lækker bold ind, hvor jeg så ser en af vores spillere, der gør sådan her, altså sådan, du ved, peger frem, som om jeg skal lægge den her, så ligger den der, så er der ingen, der tager løb. Og så blev jeg fucking sur, jeg var sådan, du kan ikke fucking pege, og så ikke tage noget løb. Så kunne jeg også bare høre, da jeg råbte sådan, undskyld, det er min, eller andet, så er jeg sådan, nej, fair. Altså sådan, hvis man, så længe man selv kan se det jo. Det er rigtigt, det kan jeg godt huske, det moment der. Og Jackie, hvis jeg skal give ros til Jackie, vanvittig dødbolle. I var legit farlige på nærmest hver eneste dødbold. Alle hjørnespark var sygt gode. Ja. De var heller ikke ret høje, så der var også en pres på, hvis de her de ligger godt, så kan vi score på alle sammen. Ja. Og det skulle I skulle virkelig have scoret på flere. Ja, vi skulle nok score på cirka 4 hjørnespark. Ja. Jeg var også overrasket, at jeg ramte dem så godt. Ja, det var virkelig, det var virkelig fedt. Og så var der lige den ene, du nævnte dig selv, hvor du havde mod deres kaptajn, hvor du ruller du ham lige lidt ud på kanten. Ja, det var en rar følelse. Det vidste jeg ikke, jeg kunne sådan noget. Det var mest, fordi jeg aldrig gør det. Jeg spiller den altid bare tilbage. Fair. Ja. Men måske du skulle prøve at tage lidt fjerne. Det kan godt være. Især når formen den kommer, for jeg føler, jeg er jo ikke den hurtigste i hele verden, men hvis du kommer løbende mod en, der vender mod dig, og du tager et træk rundt om, eller udfordrer ham, så skal han trods alt stadigvæk vende sig rundt. Mm. Så alene det, så har du lidt momentum på din side. Ja. Ja. Altså, det er det der med, hvis man er klogere inden for det, så kan man jo godt faktisk udnytte det. Ja. Ret god måde, selvom man ikke er verdens hurtigste. Ja, det kan. Jeg vil så også sige, hvis jeg absolut skal være kant udvirkende, sådan, jeg ved godt det der, du venstre kant, så vil du gerne være, eller venstre ben, så vil du gerne være højre kant, for du kan trække ind af. Mm. Det var så gave at spille med Nico, der kommunikerer hele fucking kampen. Ja. Så du hele tiden ved, skal du presse, skal du gå tilbage, hvor skal du ligge, og alt det her. Han så ikke spiller bolden i den rigtige situation, det er en anden side af sagen. Men det gør det så meget nemmere. Ja. Men jeg synes også, det er noget, vi ikke klart skulle teste mere ud, fordi jeg kunne faktisk godt lide dig derude, også bare i forhold til din dødbold, at du netop kan slå sig en god bold. Så handler det bare om, vi skal bygge flere i feltet, hvis du så får den derude, fordi det er jo sjældent, jeg har set dig for Birkene tage bolden, tage en mand, trække ind, skyde. Det alligevel. Ja, så det kunne være sjovt at teste noget mere, i hvert fald med dig og Nico derovre, hvor man netop så fik kombineret lidt spil derovre. Vi skal bare ud og slå indlæg. Hvis vi bare lige får Peter Crouch til Birkene, så... Så er vi jo good to go. Så kommer jeg til at feast på hans. Ja, du skal se mig skrubbe ud, så er det mig. Det er mig, der kommer. Ja, så er det Ødegård, der kommer. Jamen, det er jo det. Når jeg selv er typen, der forventer et cutback, fordi jeg altid er fri, så kommer jeg til at kigge cutback. Ja, det er godt. Så lov du. Ja. Men fam. Og så selvfølgelig din sidste. Jeg stemte også på ham, og jeg lovede ham, at jeg ville give ham big ups i podcasten. Det er selvfølgelig Sting. Jeg stemmer som man of the match. Det var hele jeres familie, gør ikke? Jo, vi gjorde det altid. Altså, Lukas, altså min lillebror, jeg, min far, Mernt og jeg, vi sad alle fire, og lige frøede en pølse, og så var vi sådan, Stengel han... I tog alle fucking pølser, så kom vi derop, så er der ud. Ja, der var bare ikke nogen pølser. Ja, I'm sorry. Ja, det var lidt skidt. Vi fistede. Hvor supporten er, hvorfor stemmer du ikke på os? Ja. Du er selvstemmer jo. Jeg vil ikke have, I skal give til bødekassen. Færdig. Han klogt der. Ja, men, fordi det er så sjovt, fordi han siger, bare Stengel, han kommer op til mig. Hvad fanden er det for noget, Kraus? Jeg har ikke lyttet til jeres podcast i tid, så skulle jeg lige høre den der med Højlund i jeres seneste episode. Så kommer jeg til fodbold.
Stengel på midtbanen, og det skal nok blive sjovt. Hvad fanden, mand? Altså, ja, undskyld, Stengel. Han var ikke tilfreds. Men okay, det er jo crazy nok, fordi så fik han kun 3 stemmer. Hvis I, han fik 7 stemmer og vandt man of the match. Ja, jeg stemte også på ham. Åh, oh, ja, fair. Ja. Okay, fair nok. Det er alligevel sygt nok. Ja. Jamen, så det synes jeg også er lidt imponerende med, ja. Også fordi, at... Men altså, så en som Brian, ja, altså, så præcis. Stemmer han på Bumum, som får rygkort. Altså... Hvad? Okay, du kan ikke stemme i man of the match, man spiller for rygkort, lige meget hvor godt han har spillet. Det er jeg faktisk ligeglad med. Mm. Ja, også fordi, altså, jeg er enig i, at han jeg gjorde det... Jeg synes, han ikke var god. Altså, han gjorde det okay, da han kom ind, men han var jo næsten ikke ind. Nej, det er det. Men det er jo bare Brie. Nå, men forventningen er jo så lav, så derfor så jeg overrasket. Ej, så det er så sjovt, jeg har fundet ud af også, når vi spiller CS. Hver gang alle laver en Brian impression, så er det den der accent, der kommer frem. Elsker det. Ja, det er fedt. Ja, men ja, det var fedt. Vi var ude at se sæsonstart. Glemte til flere kampe. Har du sæsonkort? Selvfølgelig er det, jeg skal ud og se. Jeg skal ud og se. Du skal holde dig væk. Tag alle vores pølser. Ja, det er rigtigt. Rul nu. Jeg er sulten, hvad kan jeg sige? Altså. Ja, fair. Men er det hyggeligt, men det var ikke helt slut, fordi vi var tænkte lige på, vi tænkte lige bagefter, eller jeg tænkte, fordi jeg havde over en time selvfølgelig til Kolding, og Arsenal skulle spille om 40 minutter, så jeg var sådan lidt, jeg skal se den et eller andet sted i Odense, om det så er her på kontoret, hjemme hos Møn, hjemme hos Jørgen, eller whatever, ligeglad, jeg skal bare se den et sted. Yeah. Og så besluttede vi for at tage på Old. Ja, yeah. Vi skulle ned og kysse møsle lidt med PL-showet. Ja, det gik super godt. Ja, okay. det skulle faktisk ikke. Men vi tog ned på Old. Ja. Mig, Matt og Mørens og Simon. Tog med, som er tier 4 medlem. Så det er det, hvad der sker, hvis man er tier 4 medlem. Præcis, så kommer man ind på Ole og ser fodbold. Præcis, og så er Nico joined senere. Ja, ja. Så vi sidder dernede, hygger og ser bold, og de der, de tager på Burger Shack. Og, Ej, men, ja. Nu kommer vi til det. Jeg skal simpelthen, altså, my man tager over, når det har du ikke har hørt. Nej. Okay, så vi andre, vi har fucking cravet Burger Shack, og vi sidder og hygger og ser fodbold. Og der. Så Jack, han siger jo selvfølgelig, han render over i Little og køber noget. Der var ingenting. Altså, jeg havde virkelig ikke forventet noget, men jeg havde aldrig nogensinde forventet, at manden ville træde op ind i Old Irish med noget brød og en 2 meter lang spejpøls. Oh my god. Og mange proteiner i. Og 2 minutter efter har han åbnet den, og han sidder vitterligt med den sådan her og spiser den. Det er, hvad skal sidde og tage for fodbold ind på Old Irish. Ja. Det er sygt. Det er peak. Det er fucking jeg var sådan, hvad er det, jeg udsætter mig selv for? Men der var intet derovre. Nej, fair nok. Jeg har simpelthen, altså sådan, jeg havde haft sådan, du ved, bange for at blive dømt, agtigt. Ja, altså, præcis, det forstår jeg virkelig godt. Du bare lige pullet op med fucking krydderboller. Jeg var sult. Det er fuldstændig vanvittigt senere. Ja, det er vanvittigt senere, end det der. Ja, 75 hard, det gør noget ved et menneske. Jamen, okay, du lukker bare af. Commitment, jeg kan lide det. At du så ikke bare lige sådan fucking... Nævn noget, kom. Jeg gik. De der proteinbuddings eller et eller andet. Det med der ikke, jo. Nej, det er også fordi, det bare, det er ikke sådan mad. Men er det ikke de der sådan sandwiches, man bare kan købe? Nej, det troede jeg også, jo. Men hvad med bare sådan de der normale æske pålæg der? Ikke i stedet for en fucking... det var bare fordi, der var sygt meget protein, den der. Ja, okay. Og så er der også bare til prisen, der regnede jeg også lidt ud. Sådan, der var 650 gram for sådan 50 kroner, og skulle betale 25 for 180 gram. Det er sådan, nej, ved du hvad, det er godt givet ud. Men du har jo så spist den siden, kan jeg? Jeg er ikke kommet helt igennem den. Okay. Ikke endnu. Ikke endnu. Altså, du er også godt klar over, at der ligger jo også, i byen går ud fra, der er jo også en superbrusen. Også lige ved siden af. Jamen, det var i pausen eller sådan noget, tror jeg. Nej, det var mellem Arsenal og Chelsea City-kampen. Ja. Så jeg havde sådan 20 minutter eller sådan noget. Og jeg havde lige købt en bagel. Og den røg jo ned på 4 bider, 75 kroner. Umuligt at skulle have en til. De forsvinder jo bare ud af ingenting. Ja. Men ja, jeg var lidt skuffet, fordi nu havde jeg committed til Little, og der var bare ingenting. Nej, fair. Fordi bakery, den gik ikke helt an. Nej, okay. Desværre. Nej. Men sådan er det, hvad man ikke gør for den her challenge her. Ja, men det var faktisk hyggeligt at være sådan ja, på Ål og bare se bold. Drik vand. Det er så sygt, altså. Ja, ja. Det er fuldstændig vanvittigt. Ja, det var også dag 2. Altså sådan, så det var bare instant bare. Ja, du kan bare give op nu, og så starte forfra. Det gør faktisk, du kan stadig nå det. Du blev sådan virkelig testet, fordi ja, altså ude efter kamp, at man bare ikke får sådan en fed pølse eller et eller andet. Nummer 2 ting, vi tager der, når vi andre, vi får fucking Burger Shack. 3 ting, vi andre, vi sidder og får sådan en kold øl der, mens man ser fodbold. Og Simon, der er på bulk fuldstændig, så køber 3 poser og whatever slikker, jeg ved ikke. Jeg sidder bare og giver rundt til alle. Ja. Og så sætter jeg mig ned, og jeg har Simon på den højre side. Så joiner Nico, sætter sig på min venstre side. Så Simon sidder bare og rækker pomfritter ind over mit ansigt.
Oh my god. Nico. Ej, fuck, hvor er det? Ej, sådan der. Det er det, jeg skal udsættes for. Ja. Ja, det var en test for dig i hvert fald, men du klarer den. Det gør jeg. Men ned og næppe, jeg vil sige, det havde også konsekvenser efterfølgende. Okay. I forhold til min aften. Men det kan vi lige komme ind på. Jeg ved ikke, er vi færdige med old? Vi så fået bold. Ja, vi så bold, hygge os. Vi gik lige hurtigt ovenpå, fordi vi tænkte, det kunne da være sjovt lige at hilse på de der PL-show-drenge. Ja. Så var de der bare ikke? Nej, de var der ikke. Det er sgu lidt scam. Vi så Clark. Men der er vi lidt sådan ligeglade. Ja, vi er ligeglade. Vi er der for Daniel. Vi er der for Daniel. The big guy. Ja, ja, jeg forstår godt. Det kan jeg godt. Han er chefen. The man. Ja, han er sådan den anden største chef i verden lige efter Mark. Det er stort. Det er de to. Det er vores tier list. Okay. Ja. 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 Men dårlig stil af Peter Show. Men jeg nåede faktisk at se dem, dengang vi gik. Gjorde du? Sagde du ikke noget? Jeg fik stå og snakke med Nico. Nå. Og de stod og tog billeder og sådan med nogle andre. Så. Der var oh my god, så tror de er kendt. Ja, og så dig og Mørens, I var lige gået, så jeg sådan, ja, okay. Det er også bare lidt akavet at gå hen til. Well, jeg ved godt, Clark og Jonas, han vil ikke ane, hvem vi var. Nej, det er også det. Sådan, ja, det var derfor, jeg heller ikke havde et behov. Fordi, du ved, jeg gider ikke være that type guy. Det er mig for eller hvad der relevant podcast. Ja, sådan, hvor Daniel, han vil være sådan, Matt ja. Og Joko. Ja. Præcis. Altså, han er bare vores bedste kammerat. Det føler jeg også. Ja. En skøn dag. Så kommer han. Så erstatter vi. Ja. De to gutter der. Ja. Men nej, ellers det var sygt hyggeligt bare at sidde derinde og se fodbold. Mm. Det gør man ikke nok. Det er bare fedt at sådan være omringet af fans, og selvfølgelig. Så det er bare en god tradition, vi har. At vi har aldrig nogensinde været inde, når jeg har set fodbold med dem, hvor alle vores hold har vundet. Og den holdt stadig, fordi Møns hold vandt ikke. Oh. Ja, det var lidt sindssygt. Nu havde vores hold vundet, og Nikos hold havde også vundet med Liverpool og sådan noget. Ja. Men Møns, de skulle ikke lige vinde med det. Kan vi jo komme ind på senere. Ja, det var lækkert. Det var mega hyggeligt, ja. Og det er igen, det er sådan en ting, jeg tænker sådan, når jeg først kommer over til Odense sådan fast, og bare kan gøre det sådan lidt hurtigere, lidt nemmere. Det er bare, ja. Så vil jeg sygt gerne gøre det, fordi jeg synes, det var mega chill at bare sidde derinde. Det var det også. Ja. Det var virkelig, virkelig fedt. Ja. Og plads og så videre, ja. Ja, men det endte så også med, at jeg tog hjem, og jeg kunne bare mærke, at jeg kom hjem, der var klokken 9 eller sådan noget. Mm. Jeg havde det så fucking dårligt. Jeg havde den største hovedpine i hele verden, og min plan var sådan lidt, okay, jeg vil gerne streame derhjemme, for jeg streamede ikke fredag. Første dag i 75 Hard, var nærmest bare done der klokken 19, hvor jeg bare lå i sengen. Ja. Var helt død. Og så her dagen efter, jeg havde ikke fået nok vand inde på Old, i forhold til det her skus, så jeg manglede stadigvæk sygt meget. Og jeg havde bare ikke fået noget sukker hele dagen. Nej, fair. Altså ikke et gram sukker, følte jeg. Så jeg sådan, fuck, hvad gør jeg? Så jeg blev nødt til sådan, selvom det lyder dumt, men tag en Pepsi Max, eller gør der ikke sukker i, men det giver bare et eller andet kick. Ja. Lidt en protein bare. Og problemet er at drikke en Pepsi Max, og jeg manglede stadigvæk at drikke 2,5 liter væske og sådan noget. Så det ender med, fordi jeg var så død, og jeg var træt. Jeg sådan, der var NBA All-Stars jo. Mm. Det var sådan, jeg var for træt til at se det. Ja. Men jeg ender med at bare sætte mig ud i sofaen, og så se det, fordi jeg skal drikke vand. Og så ender med at falde i søvn og vågne op, og jeg skal drikke mere vand. Oh my God. Og jeg havde det så dårligt, og så skidt, og ender med at komme i seng. Jeg er ved at kaste op, der for den sidste, sådan, der rammer 3,5 liter, er ved at kaste op ved den sidste tår der. Kæft, og der er klokken 5:30. Fordi jeg bare sådan vågnet og sovet og vågnet og sovet. Holy shit. Og der kiggede jeg bare over for mig sådan, den her challenge, den kan dræbe mig, hvis jeg ikke får det her gjort ordentligt. Plus jeg skulle ind og læse bagefter. Det er sindssygt. Ja, okay. Altså, sådan, og der er bare no mø. Jeg er glad for, at det ikke er sådan noget 0-0 til 0-0, ligesom vores skridt-challenge. Mm. Hvor sådan, okay, du har nu indtil midnat, ellers er du done for. Ja. Jeg kan bare rykke. Men problemet er det der med, når du rykker noget, så går du bare senere i seng, men så stadigvæk har en plan, om du skal på træning klokken 9. Ja. Så er du bare mindre. Ja. Så jeg kører ikke på ret meget søvn dag. Fordi der skulle den sidste gåtur ind, der skulle det sidste vand ind, og du skulle nå videoen. Og så er man lige væk i nærmest hele tirsdag, og så hele onsdag, og så hele torsdag. Ja. Mm. I hvert fald det meste af torsdag. Det er lidt stressende. Ja, men, det er også en vild opstart at få på det hele, kan man sige. Ja. Er det ikke, det går ikke stille for os. Men det er måske også, kan man så sige, hvis man så overkommer det, så kan man overkomme det meste. Ja, så. Helt enig. Så jeg tror også, at de næste store test i lang tid, det bliver bare lidt den her tur til Portugal, og så kan du røne i sådan en god, lang ryb. Det er i hvert fald det, jeg håber, ja. Ja. Fordi det pisser mig, bogstaveligt talt, virkelig meget af, hvor meget jeg skal pisse. Altså, jeg skal pisse nu. Ja. Sådan helt vildt meget. Det er også vildt. Og jeg var dernede for et kvarter siden. Ja, jeg vil lige komme med en anbefaling til noget snack til dig, fordi det tror jeg ikke er et cheat meal. Men det, jeg har lavet i den her uge, som jeg har testet, det er, at jeg køber Lidls vaniljebud, proteinbud, mm. Og så har jeg smækket det ned i en skål, sådan en bøtte der med bud, og så en skefuld mel og et æg. Blander rundt på panden, så er der proteinpandekager. Ja, det er rigtigt. Hvis du lige tager vaniljesukker, så giver den lidt ekstra faktisk. Præcis.
Det er rigtigt, det er det ikke. Det er ikke tipmiddel overhovedet. Nej. Og den vil jeg bare anbefale. Sygt lækker. Ja. Sygt froderen. Og igen, sådan, ja, det blev jo så været 200-250 kalorier, hvor du bare ja. Får sådan en god... Altså, de er sygt svære at vende, åbenbart. Okay, ja, så det bliver sådan lidt noget mos, men det er sgu meget lækkert bare lige at sidde og hapse i sådan lige en god snack. Få. Ja, det, jeg kan også godt mærke, nu er jeg lige pludselig gået fra at skal spise 1000 kalorier mindre, og til at lave dobbelt så meget aktivitet samtidig. Ja. Så balancen, den er bare... Den er sådan, det er virkelig sådan, at min krop har fået et chok. Ja. Også fordi jeg er ikke typen, der drikker vildt meget vand. Det ligger på måske en halv liter til en liter. Ellers er jeg, tag en Monster, tag en Pepsi Max. Yes. Jeg har ikke behov sådan, for at skal have 2 liter normalt. Og nu skal jeg bare 3,5 liter every single day. Det er fandme også meget. Det er fucking meget. Ja, jeg sigter altid efter 2 liter hver dag. Ja. Jeg synes også, 2 er et virkelig godt tal. Det er godt, ja. Men nu kan man så sige, at jeg så kom det i gang, og læser så stadigvæk den der Atomic Habits bog, som er vanvittigt god. Og jeg tror også, god. Den kan hjælpe mig med challengen senere hen også, med de simple ting. 100%. Okay. Netop også, den beskriver det også meget godt. Sådan, det her, hvis man perspektiverer til, at den her challenge gør ikke, at jeg skal drikke 3,5 liter vand hver dag. Men det gør, at jeg nok kan nemmere drikke 2 liter i fremtiden. 100%. Og samtidig med, nu skal jeg lave 2 workouts om dagen. Lige nu, når jeg ser med at gå den anden, så hvis jeg træner, så går jeg senere. Mm. Eller kamp, så kigger jeg senere. Ja. Men jeg tror også, jeg vil gerne vil prøve at løbe, når mine ben lige kan klare det. Se, hvad det kan. Jeg kan godt købe nogle af de der nye løbesko. Jeg ser sygt mange år i UK, der har købt sådan, hvor der er sådan mega stort... Hvor du bare bouncer afsted, eller hvad? Luft, ja, under. Sådan, de ser sygt lækre ud at løbe i. Jeg skal i hvert fald også gerne med at løbe igen. Ja. Hvad side er du så kommet til? Så er du vel kommet til hvad? Side 50? Ja, jeg tror, jeg ligger på omkring 44 eller sådan noget. Ja. Du må ikke over endnu. Det, jeg skal tage i gang igen, så. Ja, men jeg synes den kan nemlig noget, den bog. Og du kan relatere til meget af det, der står. Så nu nævnte jeg det der for sådan en måned siden, at jeg havde begyndt at skrive citater ned. Mm. Jeg synes, det var fede. Hver en fucking linje i den bog er bare et quote, du kan bruge. Det på podcast. Hvis du bare bladrer random op i Atomic Habits, sætter din finger, læser, det er bare et citat, hvor du tænker. Den er sindssygt. Ja, ja. Den er sindssygt. Det er også derfor, altså jeg skal... Det er jo det, der er weird med sådan ting, som man også har med fitness, for eksempel, hvor du nyder det jo egentlig i momentet, men når du så er langt væk fra det, så er det som om, du har så svært ved at komme i gang igen. Og sådan har det også været for mig med Atomic Habits. Jeg havde det sygt godt med at læse bogen, og fik mega meget ud af den. Men nu røg jeg lige pludselig ud af rytmen, og så har jeg bare ikke rådt den i lang tid. Ja, men jeg vil sygt gerne i gang igen, så... Og det tager jo ikke lang tid. Det tager jo kvarter for mig, måske at læse 10 sider, 20 minutter, whatever. Ja, så det er i hvert fald stadigvæk en bog, jeg 100% vil anbefale, som bliver... Ja, når den er så done, så er jeg sådan, okay, shit, så bliver den næste del af challengen sikkert svær. Men jeg er glad for, at jeg startede med den, for jeg føler, det, der står der i, kan jeg bruge meget i challengen. 100%. Så, men ja, challengen lige nu kører, dag 5, hvis I ikke ved, hvad det er, 75 Hard, har lavet en lille update-video også på Mere.dk, som af en eller anden grund har fået 10.000 visninger. Det skulle lækkert. For some reason, ja. Hvor folk også bare sådan, altså sådan, gerne vil have updates, og nu kommer der i hvert fald en nu, for jeg ved ikke, om jeg kommer til at lave videoer med det. Nej. Det kan være, jeg gør det, men det er en fitness challenge, der var 75 dage, så den slutter 30. april eller sådan noget, hvor jeg hver evig eneste dag skal følge en kost, ikke en decideret kostplan, den er bare lidt tricky. Jeg hader den her. Hvis der bare var noget præcist, jeg skulle gøre, ville det gøre det meget nemmere. Ja. Men du skal selv styre din kost uden cheat meals. Ja. Men der er jo ikke nogen, der lige spiser pomfritter med cornflakes og sådan noget til morgenmad. Fordi det er der jo ikke. Nej. Så selvom det tænkt sig er din kost, så er det jo cheat meal. Så det er lige at finde den rigtige balance. Ja. I forhold til den, der er den jo meget subjektiv. Det er rigtigt. Det er godt, vi havde brug for den. Ugentligt. Jeg skal tage progress pick til hver dag. Det er heldigvis ret nemt. Også fordi, ligesom Atomic Habits siger, sådan, det er det, du starter dagen ud med. Så det er bare, du føler allerede der, at du har accomplished noget. Så er du ligesom i gang med dagen. Præcis. De 10 sider skal læses hver dag. Super nemt. Jeg gør det, inden jeg falder i søvn, hvilket er kæmpe lifehack, i stedet for at kigge på ens telefon. Ja. Det kan virkelig anbefales. Ja. Yep. Så skal man lave 2 workouts. Den ene skal være udenfor, og det skal være 45 minutter. Og det er basically igen workout. Hvad du gør det til. Du må godt bare gå en tur. Du må godt lave yoga. Du må godt lave whatever. Så længe du gør noget. Så skal du drikke 3,5 liter vand, som jeg synes har været det klart sværeste. Mm. Ja. Det tror jeg også, ja. Især når man bare kommer fra ingenting til rigtig meget. Ja. Så er det lidt et kulturschok nærmest. Men ellers, tag det dag for dag. Still going strong. Mm-hmm. Overvejet at give op på dag 2. Ja, det gør jeg. Jeg var mere altså, oprigtigt. Og når man begynder at kaste op, fordi man føler, man har fået meget vand. Ja. Og jeg faldt jo søvn i sofaen, mens jeg sad så NBA All-Stars. Og fik hold i nakken. Som jeg stadig... Ej, det var være forsvundet sådan i højre side. Så det var bare negative konsekvenser. Hold da kæft, mand. Også fordi så endte jeg med ikke at få nok søvn dagen efter, og så er energien bare lavere. Ja. Jeg har streamet mindre, fordi det tager sygt meget tid, og det stresser. Så jeg er sådan, hvad sker der 75 dage? Er jeg bare ikke social, ikke aktiv på YouTube og ikke streamer? Og så bare, men du har mindst en challenge, du får succes med. Men så er det ikke en succes.
hvis du giver afkald på noget andet. Nej, det er rigtigt. Specielt ikke, hvis den bare får dig til at være deprimeret. Nej, nej. Det modsatte, den skulle gøre. Og det er nemlig bare min egen skyld, netop med, hvis jeg nu bare lige planlægger lidt bedre. Ja, det, altså det er jo det, du skal lære fra der. At for eksempel med vandet, der især på den dag, der skulle du måske have drukket det noget tidligere, så du skulle struggle om aftenen med det. Ja, men det, så endte man bare på Old Irish i 5-6 timer. Ja. Og så lige så er der bare gået så meget tid. Ja, så det er svært, og så tænker man ikke over det. Og så, jeg sagde det også i min update-video. Betyder det, at jeg bare skal sige nej til Old Irish? Nej, det er der jo ikke nogen grund til. Nej, nej. Det gør bare challengen lidt sværere. Men så skulle du have haft en flaskevand. For eksempel. Ja. Det havde jeg gjort med. Det meget nemmere. Ja. Så det er lige med at finde balance og struktur, og så heldigvis bare have det vigtigste i hele verden, disciplin. Og så må vi sætte for, vi har det. Præcis. Eller jeg har det. Du skal pisse. Det skal jeg, men jeg ved ikke, om der er mere for mig nu. Jo, så var det der NBA All-Stars. Nå ja. Som jeg synes er sygt fedt. Mm. Ja. Altså sådan, det er lidt ærgerligt, det ikke rigtig er en ting i fodbold. Det havde været vanvittigt, hvis det var. Det ville være så fedt, hvis det var. Ja. Jeg elsker NBA All-Stars, hvor der er dunkerkonkurrence, som var ass. Fucking rigged. Ja, det hørte jeg også. Altså, det mest overvej at dunke over Kai Cenat. Ja, det er også lidt. Og så, der sidder ned. Ja. Og så sige, og så dabbede han efterfølgende. Og så sådan, nej, stop. Jo, hvordan er noget der til Jalen Brown, det var crazy. Og så sådan, og så den anden, der dunker over Shaquille O'Neal. Der er lidt forskel. Ja, det... Det kan jeg se. Men ellers, 3 point, hvor jeg sov sådan løbende. Ja, back-to-back sejre der. Jeg tror også, Dame han vandt sidste år. Og så var der noget, jeg sygt... Det missede jeg. Og det synes jeg ellers er sygt fedt. Det var Steph Curry mod den bedste sådan kvindelige 3-point-skytte. Ja, det har jeg set på TikTok. Ja. Sabrina eller sådan noget. Sabrina, ja. Ja. Og hun... Har du set klippet? Hun er jo sindssyg. Hun kukker. Ja. Hun gjorde de samme ting. Performede lige så godt som Damian Lillard. Der vandt den mandlige. Ja. Altså, men hun skyder så bare med en mindre bold. Nej, men det gjorde hun da ikke der, gjorde hun? Jo, hun skyder dem vist med kvindebolden. Men det eneste, der vist blev ændret, det var, at hun skød for mandedistancen. Okay. Var sådan, jeg forstod det. Ja, okay. Hvilket i sig selv stadigvæk er fuldstændig sindssygt. Ja, det er Men jeg Steph vandt, så jeg tror, det var 28-26 eller sådan noget. Og jeg så nedenover miste, fordi at det skulle vist bare have været sindssygt fedt. Så fair play til hende. Og ja, så lavede de sådan noget skill games til at starte med. Det var ass. De kunne slet ikke. Altså, det var både dårligt, det var ligegyldigt, det var udført. Altså, sådan, det eneste, der var sjovt ved det, det var Johnny Gadber kommentator. Altså, sådan, ham og Peter Wang, og var det Prydst, kommenterede, og hive Johnny ind til sådan noget, det var sgu ikke meget sjovt. Ja. Så han kunne ikke tage lidt med det. Men ja, det var så også pretty much det. Ja. Ja. Ja, altså jeg så også bare på hold. Jeg har set nærmest på Twitter folk, jeg også, hvor det nærmest sådan bedste all-star lineup der har været. Og jeg har ikke selv med kampen, jeg har faktisk ikke set så meget fra. Nå, okay, fair. Men det er mest fordi den bare altid er ligegyldig. Så de prøver slet ikke. Nej, det er også det. Og det er sådan, fordi det ikke betyder noget at altså sådan, de vil ikke komme til skade, fordi så går det ud af deres regular season. Så jeg tror, jeg ved ikke om Vest de vandt med 40 eller sådan noget. Lillard scorede 2 gange fra midten, og altså de chiller bare. Ja, det er rigtigt. Igen, vil det fungere i fodbold? Det ved jeg ikke, om det vil. Altså sådan skill games og sådan noget, vi havde det jo med Arsenal der, det var i sommers, over med det der MLS. Ja. Jeg tror, spillerne hyggede skal svinge meget med det. Ja, det tror jeg også. Det har sådan charme. Men det er lidt det der, at du tager en random weekend midt på sæsonen, ja, og flækker lidt challenges ind, for rigtigt at amerikanisere det. Det er jo, det var jo det, Todd Bowley for eksempel kom ind, og var sådan, jeg vil lave North vs. South All-Star match. Det vil ikke fungere. Nej, det er svært at se, det fungerer. Ja, men jeg synes det er meget sjovt at se. Så sådan, hvis man kunne se sådan nogle spillere, altså sådan lave crossbar challenge eller sådan noget. Mm. Hvorfor ikke? Og kombinere det op. Det er sygt sjovt at se dem vibe, spille mod hinanden, og så ser du bare lige pludselig, så ser du bare Højlund og... Så ser du Saga, bare stå chill, bedste venner. Ja, true. Jeg synes, det vi kunne give et andet. Ja, sådan lidt mere tættere bond-agtigt. Ja. Men jeg synes også på en eller anden måde, det også har sådan en charme i fodbold, at man har stadig det her sådan via modstander, hvor i NBA kan det godt ofte virke sådan lidt family-agtigt. Sådan. Ja, meget. Meget. Ja. Meget. Ja, jeg vil sige, hvis man forestår det her til Roy Keane, han vil gå helt amok. Det ville han, han ville have det. Han vil ikke engang snakke til nogen nede i tunnelen inden kampen. Og nej, sådan noget, så. Ikke præcis. Ja, men ellers... Fanden er det, der så sket? Vi har fået vores tur på plads i forhold til Portugal, hvor vi så skal afsted. Og så vil jeg lige give et sidste shout-out til bare noget. Sådan, igen, jeg kan godt lide det der med at træne, og det er fint nok, men når man så
ikke længere kan passe hele sin garderobe, mm. så i forhold til, at I har været lidt depressed, det er oprigtigt også ved at blive. Jeg kan ikke passe noget med tøj. Nej. Og det er fint nok, okay, man sidder lidt større heroppe, men når det så er som maven, ja, så er det også nederen. Yes, så har jeg købt jeg i går tre gange altså trøjer, blandt andet den her, og bare to andre sådan random beige trøjer, for 90 kroner. For hvor lækker, hvorhen? Jeg venter på, der kommer en joke. Nå, jeg sagde bare genbrug. Ja, okay, godt. Nå, du sagde genbrug? Ja. Nå, fuck. Så jeg ventede på sådan, hvorhen spurgte jeg. Nå. Nej, fuck, jeg hørte det ikke engang. Jamen, det var fordi, jeg synes ikke, det ligner noget, man sådan finder en genbrug. Åbenbart ikke, men jeg var bare sådan, nej. Kiggede lidt rundt, og så havde de rent faktisk noget, for jeg skal tage udskift. Basically hen med garderobe. Så det skal bare lige passe, at jeg når at cut ned, så er jeg tilbage i medium. Og så kan jeg passe den igen, og så alt det nye, jeg har købt. Nice. Ja, jeg faktisk ikke med det. Ja. Det kan jeg bruge til, når jeg skal... Det er nyt oversized tøj. Næste gang. Så. Ja, det er lækkert. Man har lidt... Well, ikke så meget nyt, fordi det er jo genbrug. Men noget, man rent faktisk kan passe. Ja. Det er dejligt. Ja. No. Anyways. Så ved jeg ikke, om der er mere end, der skal trække sådan en giveaway, venner. Well, jeg har ikke mere. Jeg har heller ikke mere på, udover selvfølgelig noget fodbold. Selvfølgelig. Jeg skal også pisse et spørgsmål om, jeg skal pisse nu, mens I trækker. Det kan vi godt, så kan jeg holde den inde. Sindssygt. Well, vi bliver gode til at lave vores lager. Vi har trukket vinderen på forhånd. Mm. Og det er faktisk virkelig stort. Det er fucking stort, okay? Ja. Vinderen af fodboldtrøjen i den her uvalgsfri fodboldtrøje fra Unisport, mine damer og herrer, det er Markus Andersen. Og det er, det er Weber. Står han der på? Han skulle gerne stå der på. Sikker på det? Hvis han ikke står der på, så har han i hvert fald stået på før. Der står Varding. Dammit. Der står Winterreich. Okay. Det var det eneste to dobbelt, jeg lige kunne finde. For fuck's sake. Ja, sorry. Okay, det er lidt nederen. Han har stået på den før, men vi viskede jo tavlen ren. Ja, så du må lige skrive ind i Discorden. Ja. Hvis du vil på igen, jo. Præcis. Men han har stået på den før, og du er vinderen af den her uges revalgfibotrøje. Og selvfølgelig, sjov nok siden, du har stået på tavlen, det betyder, at du er tier 4. Woo! Damer og herrer, big... fucking up, hvilket også betyder, at vi selvfølgelig betaler for at få tryk på trøjen, hvis det er noget, du har lyst til. Ja, det du skal ikke. Nej. Så bare roligt. Faktisk... Han vil have en Liverpool-trøje, vi skriver bare Christian Poulsen bagpå eller sådan noget. Præcis. Ja. Tusind tak til alle medlemmer og alle, der har støttet op og fortsat. Yes, gør det, og hvis I har lyst til det, så er der link til det i beskrivelsen. Det går til at forbedre den her podcast. Yeah. Desværre er der ikke noget, der er gået i vores eget lomme. Det kommer heller ikke til at ske. Nope. Også fordi, at vi også har planer om, at alle, der har været tier 4 medlem, bare minimum en måned, er med i en konkurrence om en fodboldrejse, når sæsonen den er slut. Ja. Så det skal vi lige kigge på. Selvfølgelig. Til den så tid. Lige for en god skyld, hvis I sidder med ude og tænker, jeg kan sgu godt vinde en fodboldrejse. Jamen prøv at, I skal give os 100 kroner én gang. Og I giver engang rigtig også 100 kroner. I giver podcasten 100 kroner én gang. Så er I med. Og hvis I ikke har lyst til det, helt fair. Forkæl jeres forældre. Giv jeres venner en god oplevelse. Køb noget sund mad. Køb noget skyr. Er du stadig på skyr? Det er jeg, og det er fucking lækkert. Stadig, hvad smag? Jeg smagte jo... det er faktisk... Har du fået den der mango der? Jeg har ikke engang givet en update for det. Jeg smagte jo den nye mango-smag fra Cheesy. Den var fucking god. Den er fucking god, ja. Vanvittig god. Jeg købte jo så bare en af de små bøtter, fordi jeg tænkte, jeg ville ikke komme med til en historie, hvis jeg ikke kunne lide det. Og den røg bare ned i en serving, og jeg bare sådan, fuck, jeg skal bare have mere. Men på det tidspunkt havde jeg allerede købt en helt ny af de store vanilje. Så den er jeg lige i gang med. Men jeg spiste det her i forgårs eller sådan noget, så det kører stadig. Og hvad koster sådan en? Jamen, 20 er det vel? Prøv at overveje, for 5 kroner mere, så kunne du blive medlem på podcasten i en hel fucking måned. Er det ikke sindssygt? Der er link til det i beskrivelsen, hvis I har lyst til at blive medlem. Yes. Og så skal vi snakke noget fodbold. Yes. Jeg skal lige pisse. Ja, far, hvor skulle vi så starte han? Fordi der er jo kommet en stor bombe. Det er men spørgsmålet er, om vi lige skulle have JK med på den bombe. Nej. JK gider ikke at... Okay. Jamen, hvor Kraus? Det værste, jeg har ikke rigtig andet end. Nej. Er der sket andet stort? Jeg kan oprigtigt ikke huske noget som helst. Well. Jeg er en. Ja, kom. Roy Hodgson er ikke træner i Palace. Ja, det var sådan, jeg kom til at tænke på. Ja, ja, simpelthen taget skridtet ned, grundet noget sygdom, vil jeg vel gå ud fra, eller helbred. Det var det, der var lidt mærkeligt, forstår jeg heller ikke, fordi de skrev først det, der var jo allerede rygter om, at han... Pallas var ude efter en ny træner. Mm. Og så kommer det så frem, så skriver de på deres Twitter sådan, Roy Hodgson kunne ikke lige deltage i det her pressemøde her til morgen, fordi han er blevet syg. Men det var også samtidig med, der har været rygter om ham, den anden træner. Så det virkede sådan lidt, okay, er det en dårlig undskyldning, eller hvad fanden sker der? Det var lidt mærkeligt. Det, jeg synes, der er ærligt, det er, at de havde allerede annonceret inden sæsonen,
at det her ville blive Roy Hodgsons sidste sæson. Ja. Så jeg tror, alle, inklusive mig selv, men også Palace fans og Palace klubben osv., havde jo håbet på, at Roy Hodgson ville have en stille og rolig sæson. Palace sluttede, hvor det var alt mellem 10 og 15 eller sådan noget i den stil, og så kunne han runde fint af og sige tak for den her gang. Ja. Så det er lidt ærgerligt, at det er gået så dårligt for dem, at han ikke lige kan få sådan en fin afrunding, fordi jeg har svært ved at forestille mig, at Roy Hodgson tager et nyt job. Jamen, det skal han heller gøre nu. Det føler jeg heller ikke. Nu er vi altså også nået på, hvor man måske også lige skal tænke på et helbred og sådan lidt af hver. Og jeg vil også sige, at han slutter selvfølgelig dårligt af i Palace nu, men man må heller ikke glemme, at de trods alt med Vieira endte et dårligt sted, hvor han så kom ind og faktisk reddede dem. Reddede dem i sidste det gør han virkelig, ja. Så jeg tror også bare, nu slutter man måske lidt af på en dårlig måde lige sådan fodboldkampe resultater mæssigt, ja. Men jeg tror alle slutter af på en blød måde sådan okay, hvor du er, tak for alt. Det har fandme været, ja, det har været godt. Helt enig. Meget Crystal Palace-agtigt. Ja. Oplevelse, men ja. Lige præcis. Så det er måske fint nok. Selvfølgelig respekt til Roy Hodgson, og så FCK Legend og sådan noget, kommer nu. Ja, okay, super. En anden, der også skal have sin respekt, nok ikke PSG, det er jo selvfølgelig Mbaps, der har sprunget en kæmpe fucking bombe. Ikke min på den måde, men altså. Nej, det er bare sådan. Ja. Anyways. Det er simpelthen blevet, kan man sige, officielt, yeah. At han simpelthen smutter til sommer, yes. Gratis. Som free agent, brother. Betyder det, at han er gratis? Nej. Overhovedet ikke. Nej, det er svært imod. Nej, det er svært imod. Det bliver rigtig, rigtig dyrt. Han skal simpelthen videre. Ja. Hvor tror vi antager? Jamen, bro. Man vil gerne kunne sidde og lave en eller anden, ved, helt Tinder, og swipe til højre her og venstre her. Ja. Det er jo fucking lige meget. Ja. Alle har superliket. Altså, så den er jo bare, det er bare GG's. Ja. Den er GG's. Selvfølgelig er den det. Selvfølgelig er den der det. Der er ikke et sted i det her univers, hvor jeg kan se ham spille andre steder end Real Madrid. Det kan jeg ikke. Jeg vil også sige, med det her hold Real har lige nu, så vil det fandme også være dumt, at jeg ikke tager det til. Ja. Det er en helt ny generation, de har der af spillere. Men det kan jo netop være, han tænker, jeg vil gerne være stjernen. Der er Jude, der er Vinny. Men så er han jo også bare dum. Altså, så er det, men han er jo dum. Men så er det en Neymar 2.0, der tænker for meget på sig selv. Men det gør han jo. Hvor hvis han vil slå godt af sådan fodboldkarrieremæssigt, vinde nogle Ballon d'Ors nok, og vinde Champions League til højre og venstre, jeg ved ikke også, ja. Så tager han til Real. Ja, selvfølgelig gør han det. Ja, alt andet vil simpelthen være for dumt. Men jo, ja, selvfølgelig, man kunne godt forestille sig, at Mbappé være sådan lidt, jeg skal være stjernen, og så tage til en eller anden, det var ikke en Premier League-klub eller sådan noget. Men jeg føler, at stjerner frygter Premier League. Jeg føler kun det er Ronaldo, der har sådan ture, fordi han også startede der. Eller men Holland. Han turde også tage tilbage. Ja, Holland gjorde det. Ja, Holland også, ja. Ja, ja. Og netop bare, fordi de viser også bare lige det ekstra på en eller anden måde. Ja. Sådan Neymar aldrig turde det. Men er det ikke også det der sådan, så vil man måske kunne tænke ved Mbappe sådan, det er det, han tænker sådan, jeg skal vise, jeg kan det hele. Kunne det ikke være den? Jo, og det kunne være fedt, men det er derfor, netop ikke tror, at Premier League er en mulighed. Ja. Jeg tror jeg ikke, mener bare, han er Neymar 2.0. Jeg er ikke hype på ham. Altså overhovedet ikke. Han kommer aldrig til at nærme sig Messi Ronaldo. For den er gider. That's it. Han har alt i repertoireet i hans arsenal. Vel og mærket, hvis man lige har lyst til at lige at smide den ind. Ja. Til ja. Han kunne blive big one. Ja. Batman. Jeg nægter at tro på, at det sker. Han er simpelthen Hvad skulle til at gøre, for at han bliver the big man? Så det er ikke mindset. At tage Real, eller? Nej, 100. Jamen, det vil det være. Men jeg tror, ligesom man kommer til at se mange andre, der er taget til Real. Hazard. Bale, alt det her. Jeg tror bare, det er sådan, nu er jeg her. Så er det. Okay. Jeg tror, han, altså, det kan godt være, han stadig vinder Ballon d'Or, så gør dit og dat. Men sådan, jeg tror ikke, han kommer til at ramme Ronaldo-niveau i Real Madrid. Okay. Jeg tror ikke, han føler, han har lige så meget bevis. For han har vundet VM, og han får nok også en Ballon d'Or på et eller andet tidspunkt. Bare fordi han er i Real Madrid og vinder Champions League. Ja. Hvis han lige timer det med et EM eller VM med Frankrig, så går det nok bare hjem. Giver mening. Jeg hader at sige det, for han er den fedeste fodboldspiller at se i hele verden. Men jeg rater ham ikke. Nej. Hvorfor? Måde, fordi fodbold er bare så meget mentalt, hvor meget du vil det. Ja. Og det kan man bare se på Ronaldo og Messi og Haaland især lige nu. Hvor sultne de er. Mm. Jeg tror ikke, han er sulten. Altså, jeg tror, han er mæt. Jeg tror ikke, han gider med. Jeg tror, han er med der at være i PSG. Jeg tror netop, han er sulten efter nu at tage det her store skridt. Det var også det, jeg tænker. Fordi hvis han virkelig var sådan uambitiøs og bare ville chill, så havde han jo bare blevet i PSG. Surely. Ja. Men det er det, han har vist de sidste par år netop. Ja, ja. At han har jo bare vist slækkeri og bare været i PSG. Mm. Hvor han skulle måske have været gården for 3 år siden. Ja, ja, 100%. Så til Real der eller andet. Og så havde, måske også, så havde han også mere at bygge på og gøre sig til en bedre spiller der. Mm. Hvor nu der føler, at han er heroppe allerede, når han kommer til Real. Ja. Så sådan,
Ja, jeg ændrer faktisk min 100%. Jeg smider 2% ind for Saudi. Ej, det håber jeg ikke. Han er typen. Nej, det tror jeg ikke. Nej, så har han sagt ja til sidste sommer jo. Det tænker jeg altså også. Det kommer ikke. Nej, det skal ikke ske. Nej. Måske er det også bare ønsketænkning, men det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke forestille mig. Er der nogen i Premier League, der vil have det økonomisk, der kunne gøre, at han kunne komme dertil? Hvis City kunne gøre, når de har Haaland, for eksempel. Jeg kender ikke, at de der fanatiske regler, de skulle forvirrende finde rundt i. Ja, jeg ved det faktisk heller ikke. Fordi det er jo det, der har været sådan, hvis der skulle være lidt. Selvfølgelig også Arsenal, ikke? Altså. Ja, selvfølgelig. Ja, nok. Men jeg tror, det med Arsenal, det er mere grundet Angri, der gør det hele. Ja, det er selvfølgelig. Også, men det er også det. Er det derfor, det vil give mening, og det vil hoppe med på hypen og så videre? Ja. Og, så jeg tror, og så alderen. Ja, ja. Og så alderen, det er det. Men jeg tror bare ikke, at det økonomiske ligefrem siger noget for Arsenal. Det er også det. Det vil være, altså, det vil være et historisk kæmpe stort sats. Det vil give nogen mening. Med Mbappé. Fordi det, så skal man selvfølgelig gå ud fra, at det totalt bare fungerer, men I vil jo fuck jer selv for generationer ved at gå efter en som Mbappé. Det er det, der er farligt ved netop de her sådan big, big stars. Det er jo netop det, man måske har set i Barca nu med Messi, efter det, der er sket der. Sådan, man, det kan virkelig fuck en klub over at få så en stor spiller, og så er man sådan, okay, vil du have den her stjernen billede for fodbolden, eller vil du måske bare have det her, som Arsenal måske har lige nu, all around, gode, stabile hold. Ja, ja, så er det mere, hvad man er til. Ja, og jeg tror, det er klart bedst at holde sig langt væk. Altså sådan, han får dobbelt, triple, whatever løn. Han signer under FIFA, hvad nærmest vil være dyrere end Declan Rice. Mm. Og jeg tør ikke tænke på, hvad han ellers sådan, vil få serveret af ting, han skal have. Hvor alle andre i fremtiden, der signer under for klubben, vil sige, han får det, jeg skal have det. Ja. Når de næste spillere, netop fordi de har den alder, de har, jamen de får en ny kontrakt. Nemlig. Alle får, nærmest i Arsenal lige nu, er nærmest sikret og skal gå ind til en ny kontrakt, medmindre de tænker sig at skifte klub. De vil bruge Mbappé som eksempel, hvis han spiller i Arsenal. Mm. Og det vil fuck alt op. Det vil det. Og plus, han slår mig sgu ikke som en ret fed person. Mbappé? Ja, jeg tror ikke, han er ret fed at have på et hold. Tror du ikke det? Jeg tror, det er meget ham, det skal handle om. Okay. Jeg synes, han er fucking sej. Det er jeg ikke i tvivl om. Det synes jeg. Tror ikke, Todd Bowley lige skal have et sidste skud, eller hvad? Se, problemet. Hvor gammel er Mbappé? 25 eller sådan noget, tror jeg. Jeg tror, han fylder 26 næste år. Har vi ikke... Er vores regel ikke? Er det 24, der er max, eller 25, der er max? Skal vi tjekke. Han er... Ja, han er 25. Han fylder 26 den 20. december. Så. Okay, så det kunne godt være, at han lige har været ind. Altså, jeg vil sige, jeg kan ikke forestille mig det for det første, fordi Mbappé ikke... Altså, hvis vi nu var på et niveau, hvor vi var for måske et par år siden, så kunne man måske tale om det. Men jeg tror ikke, Mbappés image kan tåle at tage sit Chelsea lige nu. Så skulle det være, fordi vi gik på en ubesejret streak resten af sæsonen. Eller sådan. Altså shit. Et eller andet må man tænke, okay, shit, Chelsea er back. Ja, eller bare Chile spiller alle kampe, for eksempel. Præcis. Det måske, ja, nemlig. Ja, jeg synes også bare, vi skal lukke den her. Så behøver Chelsea ikke mere taletid i forhold til Mbappé. Det kunne da være fedt. Vi har nævnt Chelsea, før vi overhovedet har nævnt Liverpool og United. Og, jeg vil også sige, altså, hvis jeg skulle vælge en Premier League-klub, Mbappé skulle til Liverpool 100%. Men han kommer ikke til Liverpool. De har slet ikke det økonomiske, der skal til. De kunne nærmest ikke engang hive Jude ind, og det tænker man bare, det bider de nok selv i næsen over nu. Det kommer aldrig til at ske. Og United kommer heller aldrig til at ske. Og bare FSG og Glazers og alle dem, de er jo sygt nære i. Ja, ja, selvfølgelig. De vil aldrig gå med til det. Nej. Jeg ser en have en reel chance for at kaste penge på det, og det er City. Ja, ja. Hvis der skulle være en Premier League-klub, jeg skulle nævne, så skulle det være City. Ja. Alle andre kan simpelthen ikke se, har det økonomisk, der skal til. Nej. Overhovedet. Nej, fair. Men der vil jeg jo, altså hvis vi skal tale økonomisk, så synes jeg jo ikke, det er urealistisk at nævne Chelsea i den sammenhæng. Har han så mange dadler? Han finder altid. Men i forhold også til, hvad der er lovligt. Nå, men det er også, altså, det så, jo, så er jeg godt klar, så giver jeg ham sikkert bare en 16-årig kontrakt eller sådan noget. Ja, præcis. Lidt twist, hvis det er på den måde. Altså rent økonomisk set, tror jeg godt, Chelsea kunne være in the conversation. Men det er så også det eneste. Sportsligt giver City jo 100% klart mest mening. Både sportsligt og økonomisk giver City mest mening. Ja, fair. Ja, men han ender nok i... Han ender nok i real. Han ender i real. Det gør det. Det skal simpelthen ske, og hvis 100%. Det ikke sker, så... Jeg tror ikke, vi kommer til at høre på Pinji igen. Nej, det er rigtigt, du Pinji, han lavede den der... Mbappé er i real en dag. Ja, altså, da jeg boede med ham, sagde han, vi får ham til sommer. Vi får ham til sommer. Han var sikker. Ja. Det er altså mange sommer siden, Pinji. Og det er ikke sket nu, men det sker nok til sommer. Det kommer det til. Og så kommer de til at vinde ligaen hvert år de næste 10 år. Men det er også fordi... Det er bare med Mbappé, det er bare, hvor meget det giver mening at få Mbappé til Real. For han er jo den der missing piece. Ja, det, i stedet for Rosselló, eller fanden det brugte op. Præcis. Ja, det giver ret god mening. Det er sygt god mening.
Altså, så det er også derfor, der er ikke rigtig noget, der taler for, at han ikke skulle ændre. Jamen, det er det. Det prøver jeg. Den største klub i verden, de har det her spændende unge hold, som bare flækker alt lige nu. Ja. Og de har verdens bedste fodboldspiller lige nu på deres hold. De er nok... Ja. Så hvor dem, fanden ja, skulle jeg ikke tage det? De er det mest consistent hold lige PT, føler jeg. Ja. Og så, hvis der er så lige en mand, vi lige skal nævne her i alt det her. Florentino Pérez. Yes. En mand med stolthed. Mm-hmm. Han har jo fået en afvisning af Mbappé et par gange efterhånden. Ja, det er rigtig, rigtig. Så det, altså, imagine, hvis han bare sagde, nej, nah, jeg gider ikke have dig. Det ville være sindssygt. Og så Mbappé bare sådan, shit. Men jeg føler bare... Jeg tror godt, Real kunne undvære, altså overleve uden Mbappé. Snilt. Så det er sådan lidt, altså, han kunne godt lave det move. Ja. 100%. Ja. Altså, det ville være fedt, hvis Barca stod i en økonomisk situation, hvor det kunne være muligt for dem. Ja. Det kunne, ja. Men også hvor det gav mening. Men problemet er, at han giver ikke rigtig... Jeg synes ikke, han minder som en Barcelona-spiller. Han minder mere med Real Madrid-spiller. Han er mere end Real Madrid. Det er han 100%. Ja, jeg vil ønske, han var en Barca-spiller, så man kunne få noget Bellingham med Mbappé. Et eller andet. Også bare så Barca, de lige kunne få noget liv igen. Ja. CPR. Ja, det tænker jeg, de har brug for. Ja. Det forstår jeg godt, men det kommer ikke til at ske. Nej, der var ikke nogen kontrakt længere ud. Nej. Det er bare et reelt skifte. Jeg læste et rygte, igen, fokusrygte, at et eller andet måde, fordi Florentino Perez mente det her med, om Mbappé havde ligesom taget med næsen før og skuffet dem, så havde de sagt et eller andet med, at hvis Mbappé skulle til Real, så skulle han være klar til at tage en major sådan pay cut eller sådan noget. Fordi de ville ikke give ham det, han måske synes, han selv fortjener, fordi... Nej, han kan bare forgave, han har fucket os over før. Så han skal give os et eller andet sådan en undskyldning igen. Han skal give os noget respekt igen. Ja. Et eller andet i den stil. Men det synes jeg også helt ærligt vil være fair. Når, altså, man har allerede tjent fucking boksen, han kommer til at tjene boksen. Så hvis du virkelig bare vil kigge lidt på det sportslige, hvordan du kan bygge et image op, så tag det wage cut. Han får, jeg tror lige nu er det 1 million i ugen, tror jeg i PSG. Ligger han legit på det? Jeg prøver faktisk at kigge nemlig. Det vil være... Jeg tror, jeg har set et eller andet sted med bonuser og alt det der fisk, der kommer ind. Der kommer op på det. Jeg tror hans original... 1,38. Ja, okay. Altså 1,38 millioner euros om ugen. Ja. Prøv at tjene det. Altså, det er jo også absurd. Jeg tager Chelsea ud af ligningen igen. We ain't got that money, pal. Det vi snakker, ikke? Altså sådan... Ja. Og Al-Hilal, de tilbyder ham 700 millioner om året, og han sagde nej. Så det giver mig lidt forhåbning om, at okay, han tænker ikke kun på pengene. Nej. Han tænker meget på pengene. Det gør han. Han tænker rigtig meget på pengene. Det gør han. Ja. Og jeg tror også, det er noget med, at han skal have... det nummer, og han skal have den position garanteret, ja. Og alt det der, han skal stå på det her side af stadion. Selvfølgelig. You name it. Men han kan vel ikke tage nummer 7 for Vinicius? Det er også lidt det, jeg er spændende på. Det kan han straight up ikke. Det kan han sgu ikke. Nej. Vinicius, det... Nej. Men hvem har nummer 9 Real? Jamen, det er netop det tror jeg ikke, der er nogen, der er sådan store, der har. Nej, det er det. Sin Benz er gone, så det kunne jo godt. Han er ikke... Det er så dumt ud. Så giv ham 10. Hvem har 10? Er det ikke Modric? Præcis. Ja, men han er gået til sommer. Ja. Han kunne godt være gået til sommer. Så, you never know. You never know. Spindende. Men det er nok, ja. Real, tillykke. Det bliver, I vundt fodbold. Det bliver i hvert fald noget, der bliver snakket meget om henover sommeren, tror jeg. Og indtil. Men den dag, bum... Men kan han så ikke bare få det overstået hurtigt? Men den dag, bum springer, ja. Så bliver det også crazy. Ja, det kommer det til at blive. Det bliver det, Fabrizio, han høster. Here we go, et eller andet til Real, og så er man sådan, okay, it's happening. Jeg håber bare, der sker sådan lidt ligesom Ronaldo til United. Hvor man egentlig, så er der lige pludselig City indover, så skifter han herinde. Nå, shit. Ja. Det er det, vi har brug for. En ikonisk dag i fodbold. Yes. I stedet for bare, bliver det real? Det blev real. Fucking Saudi-Arabien, du går ind og siger, Barca, we got you. Mm. Vi køber en babs, vi leger bare til Barca hele tiden. Al Barca, come on. Ja. Ja, ellers, inde på, træn på fronten, der er ikke sket så meget. Det er bare lige det her, der er annonceret. Men... Ja. Ja, der er overhovedet sket andet sådan fodboldmæssigt. Well, altså der har jo været meget... der er jo kommet en dokumentar med Bender. Det er der, ja. Det er der. The Lord rigtigt. Himself. The Lord Himself, og vi har set... Eller du og jeg har i hvert fald set første afsnit. Du har ikke set noget nu. Nej, men jeg vil faktisk gerne se den. Ja. Den er også virkelig god. Første afsnit, virkelig, virkelig godt. Sygt godt... altså, produceret. Ja, og altså nu så jeg også hans... Hvor han var med i programmet i går. Hvad fanden er det, det hedder? Det hedder ikke onside eller offside. Hvad fanden er det, det hedder? Det burde det hedde. Gør det? Altså offside er han med i, ja. Ja. Yeah. Onside, det er jo der, hvor de står, når de ser kampe. Ja. Offside, det er mandagsprogram. Offside, det er med Kennedy Petersen og Mads Mikkelsen. Nej, det er Mikkelsen. Nej, det er Mads Laudrup. Mads Laudrup, ja, præcis. Det, ja. Men det stopper jo offside. Ja, det gør det til sommer. Nå, det er rigtigt, ja, det gør det. Så skal Mads Laudrup ind og være over onside i stedet for. Ja. Jamen, de har jo tabt suden. Det er også skridt. Men det så jeg også. Altså,
Bentner. Han får lige tredjepladsen. Hvad med cheflisten der? Er det tredje? Ja, altså det er lige før, han skal længere op, fordi hold kæft, mand. Altså han er så nice. Også bare i dokumentaren der. Jeg ved ikke, om, altså er det fucking, da han skal skrive den der besked til Ståle, ikke? Er det ikke kameramanden, han spørger? Ja. Er det ikke meget godt, det her? Jo. Men han skriver en besked til Ståle og læser den højt, og så går, kigger han her på kameramanden. Synes du ikke, det lyder meget godt? Ja. Det er sjovt. Altså, jeg ved det. Kæft, hvor han er bare ægte. Elsker det. Ja, også bare sådan, han har bare ikke nogen klub. Der er ikke nogen, der vil have ham. Mm. Kan ikke få en klub? OB ringer. Nah, fuck that. Jeg skal ikke til OB. Det er så sygt. De kunne tilbyde den bedste kontrakt. Jeg vil ikke sige ja. Det er sjovt, at han så kendt bare lige sådan, at vi har åbnet det, vi snakker med dem. Jeg skal ikke til OB. Så kommer bare, det er iskold. Det er disrespect. Han er bare så ligeglad. Det er disrespect. Og det havde bare været så fedt, fordi nu sluttede med sådan, okay, han kommer ind og får debut for FCK, hvis næste afsnit, hvor han var bare fucking banger. Men brother, han var ass i FCK. Det var også det. Ja, han var stinkende ring. Fuldstændig. Men ja, det gav et sjovt, eller godt indblik, også sjovt og seriøst indblik i tiden, også med Arsenal, med hans bilulykke og alt det her. Du fik lidt mere idé om, hvorfor Bentner er, som Bentner er. Mm. Og jeg er jo faktisk, apropos Bentner, ikke fordi vi skal væk fra dem, skal nok komme tilbage, bare lige hurtigt give shoutout. Nu skal jeg jo gå rigtig, rigtig meget, så jeg søger podcast ud. Jeg har hørt Stolpe ind med Bentner og Faltoft og den sidste marker der, Diamante eller hvad han hedder. Ja. Det gik op for mig, i forhold til, hvis man siger, hvis der er nogen, der skulle have værtsrollen, så er det nok mig. Jeg har absolut ingenting på Peter Falktoft. Hvor er han fucking vanvittig til at styre en samtale, og dreje det ind på, når man skal, alle de rigtige ting, sindssygt godt. Og så Bentner, han er bare vibes. Hvis du lytter til den podcast, du har ham instant ind som nummer to. Altså, det er også de TikToks der, jeg har set, hvor han bare, altså han sidder bare der i midten og viber, og bare kigger frem og tilbage. Lidt sådan, at de skulle, også fordi, det er åbenbart bare, jeg tror det var sådan noget, hvor de kom med anekdoter og historier fra deres fodboldliv, eller et eller andet. Ja. De sidder bare og snakker den forrige runde i Premier League. Og så de der to, de er Arsenal-fans, så de er sådan meget fokus også på Arsenal, og Bentner elsker Saka og alt det her. Men det han så ikke kan, det synes jeg er fedt, han kan ikke udtale navn. Altså det gør det så meget sjovere. Sådan da de skulle ind i Serie United. Garnacho, det var... var det Grinancho? Eller sådan noget andet. Maino, det er Mino. Der bliver bare byttet rundt på bogstaver. Og de to andre sidder bare og siger navnene fuldstændig. Garnacho. Og så Bentner. Ja, Grinancho. Men kolder de ham så også ud? Nej, overhovedet ikke. Ej. Så jeg nævnte det for min chat på stream, og det blev sådan lidt en meme nu, at Bentner bare siger ting forkert. Navn forkert. Han er speed. Så tager jeg det med. Også fordi ham den anden der, de har med, synes jeg er vildt cool, har ekstremt meget ball knowledge. Er det ham, der sidder med headset, Mik? Ja, det skal nok passe. Ja. Sidder og siger italiensk fodbold, og spansk fodbold, og tysk fodbold. Bare hele livet, det er bare fodbold. Ja. Spicer podcasten lidt op, så den kunne faktisk anbefales. Sygt nice. Det kan være, man skal give et skud. Ja, der gav Bent også bare sådan lidt. Det er fair. Han sidder bare og fucker rundt. Jeg kan ikke se det visuelt, men jeg fik en idé om, Bent bare sidder sådan. Ja, lige præcis. Jamen, det gør nogle gange på de der TikToks, der sidder han også fra og tilbage. Det er sjovt. Det var meget fedt. Men ja, god dokumentar. Fik et indblik. Mm. I forhold til især forældrene. Ja. Var der meget fokus på. Ja, der har jeg slet ikke med. Ja. Der var jeg faktisk lige hurtigt tilføje, at jeg har jo læst god del, måske de første 50-60 sider af Benders bog. Mm. Som man kom ud med Faceline til siden. Og der var jeg, altså det var også, fik mig på en eller anden måde vendt lidt omkring Bentner. Man får den der respekt for sådan, okay, shit, altså, han har fucking ikke haft det nemt. Nej. Altså, og den kan virkelig anbefales, hvis I vil have mere Bentner. Nu ved jeg ikke, hvor meget der måske går igen i både bogen og serien. Det glæder mig selv til at se, når jeg ser serien. Men den kan også anbefales, og så skal læse lidt. Ja. Jamen, altså Bentner er jo en af grunde til, altså, min første fodboldtrøje med tryk på var Bentner. Ja, præcis. Nummer 26. Ja. Sådan, i år 2006. Ja. Det er fucking crazy, mand. Det er vildt. Det er 18 år siden. Ja. Så ja, det kunne godt være, at den lige skulle læses. Det føler jeg næsten, I skylder ham. Selvfølgelig godt. Nu har jeg været der siden starten. Ja, det kunne være. Jeg kan anbefale i hvert fald. Ja. Lige også sidste ting omkring det der offside, der skal de jo lave predictions på nogle ting. Sådan ligesom de laver det der med forudsigelse, ikke? Hvor de laver sådan meget specifikke ting. Sådan et eller andet. Og så får de pointen for. Så da vi kommer til Bentham. Det er Champions League udgave, siger han. Jeg tror på Inter sejr, Arsenal sejr, og så en eller anden sejr, sådan en tredje. Siger de andre sådan, okay, det var meget, meget simpelt i forhold til, hvad de plejer. Ja. Og siger Bentham, altså, jeg sad i går aftes, så jeg vidste ikke, hvad jeg skulle skrive. Så jeg tjekkede lige Champions League, og så tog jeg de tre kampe ud. Det er så vildt, altså. Der er ikke noget effort i den mand. Fordi nej, overhovedet ikke. Da de siger det der med predictions, vi skal høre om din forudsigelse lige om lidt, Bentner. Der
der kigger jeg sådan på ham, og jeg fik bare den der vibe, at han er den der type, der sådan godt kunne finde på at møde op til der, uden at forberede ja. En skid. Ja, ja, præcis. Og det havde han så heller ikke gjort. Det tror jeg heller ikke. Fuck, var det sjovt. Men ja, så han tog lige her tre, pop, pop, pop. Det var det samme, også med måden, han skrev under med FCK. Jeg skal bare have en klub. Altså, jeg har ikke lige spillet fodbold i noget tid. Jeg skal bare have en klub. Møder han jo op, og vi ved, hvad der skete i FCK. Ja. Kunne ikke ramme noget som helst. Præcis. Og det var virkelig ikke kønt. Og jeg tror bare, det er, fordi han var i hans egen lille boble. Bare gå rundt, lide køre. Fordi han netop bare altid... Han har altid haft fodbold. Det har aldrig været et problem. Som er 16 år, England. Ja. Bare serveret. Jamen. Altså, Premier League før Superliga. Jamen. Hvilket i sig selv er fuldstændig crazy. Ja, det er sindssygt at starte på toppen. Altså. Ja. Åh, ja. Oh, Morten Mønster kom til min video. Damn. Hvad har han skrevet? Han har bare skrevet yay. Det får jeg stemme på ham, jo. Nå. Det er sygt. Man sidder og søger på Kim's Reviews. Ja, så bare ender ja. Til hvad folk stemmer på. What the fuck, han også lige kommenteret min? Ah, okay. Sorry. Fuck, det er bare sådan en bot. Yay, nice. Er din overhovedet ude? Lige 4 minutter siden. Oh. Ja, lige kommet. Og så tror jeg også min... Ja, min Tesla reagte ud. Oha. 4-5 minutter. Ja, det kan han. Nå. Ja, Bender. Jeg synes sgu, han er nice. Jeg kan lide ham. Ja, jeg kan også lide ham. Han er en kæmpe chef. Altså, alt fra underbuksreklamer, og jeg ved ikke hvad. Det sjove er for mig, at der er altid et minde for mig med Bender, der slår to mål, jeg tænker på. Og jeg ved ikke, hvorfor det lige er dem. Jo, måske den ene ved jeg godt, hvorfor. Men det er sygt random. Det ene, det er hans... jeg tror, det er hans generelle kamp, en kamp, han har mod Norge i parken, hvor han skyder flat udefra. Mm-hmm. Og så ned i hjørnet. Jeg ved ikke, om I kan huske den kamp, hvor han... Jeg tror, han scorede 2 mål, og vi vinder 2-0 over Norge. Jeg slår mod. Og så den anden, som jeg bare hver gang får nærmest gås ud, hver gang jeg tænker på det, det er... Silberbauer. Nej. Faktisk ikke. Nej, virkelig? Nej. Jamen, det er det, der er sygt weird. Men vi skal hen til, at han, du ved, han er hestdagen. Vi er i meme-stadiet. Ja. Han er kommet tilbage på landsholdet, og vi møder det Italien-VM-kvalkampen. Ja. Hvor der har været så meget snak omkring ham, at han har været så lort, og han skulle bare ikke være på landsholdet. Og så alle mænd, altså for gods lige når jeg siger det, så kommer han op på det hovedstød der. Det er Bender! Og så, altså, det jeg kan huske det. Ja. Det du sagde hestehale, der tænker jeg instant, sådan, jeg tror det er sådan en FA Cup kamp, efter sådan 2 minutter, hvor Carl Jenkinson lægger den ind, og Bentner scorer, bliver skadet, da han scorer, laver den der, laver den der, au-agtig, og folk har bare lavet det til en meme, sådan, hold me, or I'll score more goals, og siden da, fordi han havde den frisyr der blev Lord Bentner meme rigtig creative. Ja. Ja, men det, fucking mål endda. Ja, men det kan jeg bare tydeligt huske for Bender. Altså, han gav mig sgu nogle gode minder. Jeg kunne sige, at jeg var hjemme med min kammerat, og han gik sådan 5. klasse og bare så den her kamp. Der. Det var nogle gode minder. Jeg forstår godt. Ja, jeg lige slået. Jeg kan huske, ja. Ja. Men det er ikke sjovt, fordi Bender har virkelig har sådan kæmpe præstationer på landsholdsniveau. Ja. Ja. Altså, Portugal har han hygget sig godt med. Mm-hmm. Portugal hygger han sig. Ja. Og så, selvfølgelig også EM12. Dødens gruppe stepper op. Lidt reklame på Paddy Power. Var det ikke 2 måneder sidst eller sådan noget? Han var virkelig god. On fire. Ja, vanvittig god. Ja, altså han sagde jo også, det var også med i dokumentaren, for jeg kan godt huske, det blev nævnt i 2009, hvor han sagde, at han var verdens bedste angriber. Så han troede jo virkelig på sig selv. Jeg tror, han er altid en fodboldspiller. Altså sådan, men han havde jo også et potentiale. Ja, det. Men han pissede det bare rimelig meget væk, fordi der var ikke... Det kommer dokumentaren måske også lidt ind på sådan... Ej, ikke helt, men sådan lidt i forhold til. Man kan godt mærke, der manglede noget support. Ja. Hvor jeg, ud fra dokumentaren, er sådan, kunne jeg se, moren vil gerne lægge det videre, sådan, det er lidt farens skyld. Hvor jeg sidder faktisk mere og tænker, jeg synes mere, det er morens skyld. Så der var ikke nogen, der tog ansvar for ham. Nej, præcis. Han var bare, gør dine ting. Ja. Sådan, og derfor så ender det, som det gør. Ja. Altså, der er et klip i dokumentaren, hvor moren siger, at hun sådan beder, var det hans ven eller Arsenal, eller om, kan I ikke bede Niklas om at køre pænt? Hvad er dit job som mor? Det er dig, der burde lære ham det. Ja. Så jeg var lidt overrasket over, at hun virkede til at lægge meget ansvar væk fra sig. Og hans far var ikke engang med i dokumentaren. Nej, præcis. Eller så stiller slet ikke op. Så er der nok også en ting eller to, der bliver skjult der. Ja, 100%. Så han er fair. He made it. Og han har hygget sig med... Han har også haft mange kendte kærester. Og været i medierne. Og ja. Og stadig haft en god karriere. Mm? Altså... Det der med, at han går ind og knipper, og var det Steve Bruce's datter, eller sådan noget. Har Bender gjort det? Var det ikke noget med det? Men det var det der med, at han jo dated trænerens datter. Hvilken træner? Det var det, jeg ikke kan huske. Der er en klub, hvis han bliver udlejet, eller et eller andet. Og så bliver han vist... Det er sådan, sikkert Rosenborg. Han bliver dared, eller sådan noget, af spillerne til sådan, og Bender. De ved jo også bare, han gør det. Tror du, du kan score hans datter, og sådan noget. Og manden går bare ud og gør det. Ej, hvor er det... Jeg synes godt, jeg har hørt lidt om det, men jeg vidste ikke, det var sådan... Altså, hvis det rent faktisk er rigtigt, eller ja, sådan... Ja, ja, ja,
Det er crazy. What the fuck? Ja, men det er det, han er, igen, jeg kan huske, Julie Sangenberg i hendes Life of Brain, så var der Feline, som han er sammen med den her dokumentar. Så har der været lidt andre, der har været rundt omkring. Så han har bare hygget sig. Mm. Haft det godt. Han har sin kæreste nu. Det har han, det ved jeg så ikke, hvem er. Jeg ved ikke, hvem er. Men sikkert en karriere, og sikkert et menneske. Han er chef. Han er en chef. Og det dokumentaren kan anbefales, hvis man har lyst til at vende og se den. Ja. Det kan være, til næste uge, så laver jeg som lektie, at jeg skal lave en top 10 chef, så laver den op i flyet. Okay. Så skal jeg lige se, om jeg kan finde nogen. Sådan, vi har Mark. Mark er der. Ja, vi har Mark og Daniel Bentner. Det er de tre. Jeg har ikke sat dem i liste endnu. Okay, nej. Men Mark bliver overgået. Altså Mark, det er sådan lidt Messi Ronaldo Prime, du ved, for navnet og image og alt det der, der skal han jo lægge det op. Ja, han kan kun lægge det op. Ja. Jeg glæder mig til at høre. Ja. Jeg kan også lige bekræfte, at den er god nok. Det var mens han var i Birmingham. Birmingham. Nej, Birmingham. Så det var sådan 16 år eller sådan noget? Ja, det var i 2006, tror jeg, der stod. Mm. Ja, okay. Hvis jeg ikke læser helt forkert. Ja, 16 år. Ja. Og så... og så han skulle lige have noget first team experience i championship og sådan noget der. Og så var han til et charity event, hvor der var en, der kom op. Ja, Ben, han har selv udtalt, at han ved 1000 pund. Nej. Med blandt andet deres kaptajn. Altså holdets fucking captain. Oh my fucking god. Og så står der... luckily for Bentner. Bruce, altså datteren, took a shine to him, and the pair began to see each other not too long after. Oh my god. Så de begyndte bare at cashelere det. Han datede fucking træneren. Han er lige kommet, som du siger, 16 år. Yeah. Kommer til en ny klub og skal lige sådan finde lidt niveau. Giv et godt indtryk måske. Ja, præcis. Yeah. Går bare ud og lige siger til kaptajnen, hey, 1000 pund, jeg kan score hans datter. God at gøre det. Ja, det er et statement. Fucking chef. Altså. Også mere det der, han gjorde det jo. Ja. Altså så fair nok. Præcis. Og det lignede faktisk, nu er jeg ikke lige helt artiklen her, det lignede der stod noget med, at Bentner faktisk udtaler, at han senere sådan havde lidt glemt om bettet. Han endte faktisk med bare at kunne lide hende. Damn. Det er lidt sådan noget film lidt der. Ja, ja. Det er crazy. True. Okay, jamen fair nok. Mere der ikke sige. Yeah. Men ja, tjek dokumentaren ud, hvis I har lyst. Vi ikke betaler Viaplay. Tværtimod betaler vi faktisk Viaplay. Det er lidt for meget. Det er rigtigt. Ja, og på Viaplay, der kan man se meget ting. Du kan se Premier League. Du kan se Formel 1. Du kan også se Superliga. Og den er back, jo. Åh, ja, det er rigtigt, ja. Og Superliga. Og OB vinder. Ja. Det må man sgu bare sige. Det er jo nice nok. Det er det da. Fordi hvis jeg nogensinde skal nærme mig det stadion igen, så skal det same ikke være i første. Det er jo det, der hele tiden. Jo, bevares prisen bliver nok lavere. Det kunne man måske håbe. Men jeg ved ikke, jeg har nogen forventninger. Nej, heller ikke, ja. Men god sejr. Brøndby klotcher hjem med en sejr, en mand i undertal, og Midtjylland er ikke tilfreds. Jo, men en brændt straffe. Brændt straffe, ja. Altså. Mesterskabskampen er faktisk virkelig fed, jo. Den er virkelig åben, ja. Fuldstændig. FCK får også en sejr krydset hjem med godt rotation, lidt for meget rotation. Ja. I forhold til mit holdet.dk, hvorfor? Ja, fair. Hvorfor Elias Jæler, der sådan noget, så skal de ikke spille det pludselig. Get fucked, JK. Altså, jeg har virkelig haft en dårlig start. Jeg har haft en god start. Jamen det er så godt. Du havde også Alhajs, der lavede to assist. Og jeg er sådan, skal jeg tage ham? Nej, jeg tager Charlie, så starter den engang. Nej, det var også skidt. Ja, hvem fanden? Jeg havde også Madsen. Skulle også. Ham tog jeg også ud, hvor jeg tænkte, nej, ved du hvad? Jeg tager Philip Bundgaard i stedet for. For jeg vil gerne have lige mange fra Brøndby FCK. Ja, fair. Så det havde så ganske altså, det gik så meget over. Jeg havde Martin Hansen. Han er åbenbart skadet. Ja, præcis. Jeg tror, jeg ligger langt ned. Det var ikke så godt, Jay. Nej, det var virkelig det var ikke så godt. Jeg tror ikke, jeg har en eneste konvent. Jo, Mensa, han scorede. Okay. Ham Men det var også det. Flot. Tak. Ellers, ikke fordi Superliga skal have vildt meget taletid, men det er bare, nu er det trods alt tilbage, så det er godt for et lille shout-out. Det var fedt. Ja. Det er dejligt at starte ud med OB, sejr og så videre. Altså, jeg vil altså lige sige, altså, big up Alhaj. Altså, han er en af de eneste på det hold, der faktisk har kvalitet over sig. Ja. På OB's hold, han er fucking dygtig. Hvad er det gode bolden? Jeg har hørt mange tale godt om ham, der er Luka. Ja, Kjermgaard. Ja. Som lige har fået ny kontrakt også. Ja. Ja. Han skulle gå et eller andet. Ja. Så det bliver også spændende. Så man kan noget at blive angrebet. Det er spændende at følge OB. Nu skal I møde Brøndby på søndag. Jo. Ja, det er lidt nederen. Ja. Skal du på stadion? Nej, jeg kan nemlig heller ikke, fordi det er... Du skal se Birkene. Nej, du skal se Karabag-finalen. Ja. Ja. Det er nemlig samtidig. Ja. Birkene? Jeg skal også se Birkene, men okay. Det er jo tidligere på dagen. Det er jo ikke Men skal du se Birkene? Ja, på søndag. Ja. So. Altså, jeg har i hvert fald... Billetter. Altså, ja, præcis. Jeg har præcis. Altså, jeg har sagt til min far, at jeg gerne... ved ud at se den, så jeg håber, at han er fresh på at tage med derude. Oh, for en nice crowd. Ja, selvfølgelig. Og jeg har faktisk hørt Lukas, min lillebror, han stod og sagde i søndags, jo, da vi var ude at se jer, han var sådan lidt, han overvejede faktisk lidt, og begyndte at starte op lidt. Okay. Så, hvor er han spillet på banen? Sidst han spillede for Birkene,
som var en kamp, tror jeg, der spillede han højre bak. Okay. Så lidt challenge til Silas der, måske spændende. På højre bak. Ja, ja. Ja, men det jeg sagde til ham, så skulle du melde dig til en træningskamp, jo, for helvede. Så kom i gang. Ja, ja, så gør det i træningskamp. Ja, præcis. Åh, oh, fuck, jeg putte den, jeg skrev til Toby. Han sagde faktisk, at han var fresh nok, men så sagde han, at han ville gerne spille et sted, hvor at de sådan trænede fast. Nu er vi så også begyndt at træne. Det er rigtigt, ja. Så det var faktisk godt, at han lige kunne komme ud og spille lidt. Ja. Så har vi i hvert fald en, der kan løbe på kanten. Ja, det kan man sige. Men ja, ellers. Ja. Du skal selvfølgelig se Carabao. Ja, det er det. Det skal vi også have predicted senere og sådan noget, men det, ja. Det glemmer. Jeg tror, der bliver god stemning på Brøndby Stadion. Ja, det gør. Det, eller på OB Stadion. Med Brøndby, der kommer på besøg. Jeg tror, det bliver. Jo, det bliver nærmest Brøndby Stadion. De der det, fans, det føles ofte sådan, når man er ude at se Brøndby, eller når Brøndby er på besøg. Ja, så jeg er lidt ærgerlig over, at det lige er den dag, jeg skal til Aarhus. Men, Jeg var også sådan lidt, altså jeg sagde også, jeg kender en, der også er ude af sæsonkort, og han var sådan, crush, skal du ikke lige med? Sådan, altså, hvis vi går videre mod Middlesbrough, så skal jeg se Carabao Cup. Gjorde vi så, og det er jeg selvfølgelig glad for, men jeg er også ærgerlig over, at jeg ikke skal ud af. Men de har jo skåret runden efter, eller næste hjemmekamp i hvert fald. Det er rigtigt. Så. Så OB går hele foråret igennem, også uden en hjemmebanetejer. De går hele året. Er hele nej. Hele sæsonen igennem. Hvad kan man kalde det, hvis du går 365 dage uden at vinde kamp? Året. Yeah. Men de vandt jo stadig nogen kampe i 2023. Ja, men så hele det sidste år. Det giver ikke mening, vel? De sidste 365 dage. Kan man sige kalenderåret? Nej, kalenderåret, det er vel året. Altså, nej, kalenderåret, så vil jeg nemlig mene, at du siger fra januar til december. Ja, okay. Basically, OB shit. Ja, præcis. De har ikke vundet en hjemmekamp siden sidste sæson. Det er fandme skidt. Det er fucking skidt. De må lige tage sig sammen. Jeg tænker ikke, de slår Brøndby. Men you never know. You never know. Ellers, så i Tyskland, der er krise. Mm-hmm. En lille... Lige nu, der tænker jeg ikke, han frister så meget med de... Han er lidt shaket over Thomas Tuchel i Bayern. Jeg synes, det er spændende. Synes det er interessant? Jeg synes bare, at han begynder bare at virke så... Han ser bare så dum ud nu, at jeg tænker, vil Chelsea overhovedet have det der? Det er det, der irriterer mig, det gør, fordi hvis du havde spurgt mig for måske en måneds tid siden, du havde sagt, okay, i fyre Poch, Tuchel blev fyret i Bayern, havde taget ham tilbage, jeg havde sagt, hell yeah, fucking yeah, jeg skulle ikke engang overveje det, vi tager ham tilbage. Men nu er jeg også sådan lidt med de udtalelser, han kommer med. Han er en presset mand. Du begynder at nævne XG i dit postmatch interview, så er du presset. Det skal du ikke. Nej, altså, det giver sådan dårlige vibes. Men er det ikke også det der med... Sådan, jeg føler i forhold til Tuchel, hvis han kommer tilbage til Chelsea, lige nu, der føler jeg også i Bayern, og det har han egentlig haft hele sin tid, at han har lidt sådan en dårlig ånd i nakken. Altså sådan, der er nogen, der hele tiden er op efter ham, 100%. Og det er som om, at det er negativt. Hvor hvis han kommer til Chelsea, der tror jeg, at han vil kunne mærke lidt mere tro. Sådan, jeg er den, der er bedst til det her. Hvor i Bayern, der føler jeg igennem hele tiden faktisk været i Bayern, der har han ikke på noget tidspunkt, der er nogen, der har sådan været sådan, han er den bedste til det her. Faktisk enig. Ja. Også fordi du skal tænke på, at han erstattede jo, hvad fanden hedder han? Nagelsmann. Ja. Hvor Bayern fans på det tidspunkt egentlig ikke var altså sådan glad for, at han blev fyret. Altså, det var ikke fordi, de cruiser afsted, men der var jo mange, der var utilfredse. Jo, fordi forventningerne var så fucking høje til ham. Ja, fordi præcis. Det er det største træningstalent, vi har haft i, altså, siden Jürgen Löw går ud fra. Selvfølgelig. Er det Joachim? Joachim Löw? Joachim Löw. Altså, jeg tænker nærmest også, at Jo Pankes, måske. Hvis vi han er ikke gammel. Jo, det er han. Så. Men jeg føler, han var... Han sluttede jo af med den treble der i sin sidste sæson, så det var trods alt rimelig godt. Men ja, jeg tænker også, at Tuchel er kommet ind fra start af og har skulle overbevise nogle fans. Ja. Og hvis han kom tilbage til Chelsea nu, alle vil jo give ham stående applaus. Jamen, folk vil ikke engang tænke over hans tid i Bayern, tror jeg. Nej, overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Altså fordi det føles... Når Carragher vil sige, get down the tunnel, der er ikke noget applaus her. Ja, true, ja, fair. Good point. Han har ellers ikke så meget at sige til Klopp efter Brentford-kampen. Nej, det er det nu. Men det er fair. Ja, det er spændende. Men ja, det er interessant at se, hvad der sker, fordi det ser ikke godt ud. Så var der det der drama med Kimmich og så videre også. Der var helt op i det røde felt bagefter, nærmest græd, jeg ved ikke hvad. Der er krise i Bayern lige nu. Der er krise også fordi... Ud til Lazio, for de tabte jo. Så han ud. De skal redde sig selv på den Champions League, fordi de er jo også ude af pokalturneringen i Tyskland. Ja, var det ikke til et A-sort den der? Jo. Det var sådan fjerde, tredje. Ja, det var det der sådan helt historiske, whatever. Gav ingen mening. Ja, men altså, der var jo nogen af os, der havde set Lazio vinde 1-0. Okay. Ja, det er faktisk rigtigt. Jeg sagde uafgjort, tror jeg. Det er flot, Matt. Der var nogen, der sagde 1-0 Lazio, men altså, ja. Det der, du sagde med Stolpe ind på podcasten der, med ham der sidder med Bornholz, det er mig. Det er dig. Det var okay, spændende. Det keder jeg. Nu ja, mit PL-show backer det også op. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja. Ellers, i forhold til andet fodbold, så tænker jeg bare, at vi skal smutte til vores elskede land. Ikke Danmark, men England. Ja.
Vi kan selvfølgelig også til Champions League. Ja, skulle vi ikke lige gå igennem Champions League? Måske først bare lidt hurtigt sådan. Gud, vi godt jo. For der er jo... Der er nogle kampe, bevares det ikke de mest spændende kampe, der er lige nu. Sygt, du egentlig ikke nævnte, du var i parken. Sådan der ugen, hvad vi har lavet i ugen. Nå ja. Ja, det er rigtigt. Men det var jeg. Jeg var i parken. Ja. Og det var ikke, fordi det var en ret speciel oplevelse. For at se det lige ud. Altså sådan... Det var, jeg var inde til fodbold. Mm-hmm. Fik en lækker gyros. Sygt god. Den er det samme sted, vi har? Ja, det er den samme. Ja. Den er bare fucking... Det kan være, det kommer på cheflisten, så. Hvad for det? Det er sted, hvor vi får gyros. Kan det kan steder komme på cheflisten? Hvis der er noget ekstra rum. Mm. Der er jo lidt ekstra det der. Ejeren kan komme på cheflisten. Ja, ja. Men de står to derinde, så det er, hvem af dem det skal være. Mm. Men det er Mohammed. Det kan godt være. Mm. Og jeg vil bare sige, det var jo ikke spild af tid, men man følte bare lidt, man ventede på, hvad der skulle ske. Ja, ja. Og da det skete, så ja, okay, så skete det. Ja. Men det City vandt over FCK i parken. Mest kontrolleret kamp, jeg nærmest nogensinde har set. Ja, men det var meget fortjent. Det var sgu lidt hårdt at se derhjemme, fordi man kunne bare se, at altså, det var deres sådan, ja, første kamp, og det var bare tydeligt at se. Ja. Det var altså et City-mandskab, der ligesom var oppe i tempo, og FCK, der var helt svært. Jeg er bare glad for dem, der kom i parken, at de lige fik den der 1-1'er. Ja, det var et fedt moment. Ja. Det var et fedt moment at se Martin Bank den der ind. Også fordi, at jeg havde egentlig tænkt mig at nævne ham på podcasten tidligere, fordi tirsdag morgen var jeg på træne med Jakob, og han har også spillet fodbold. Og han er samme alder som Madsen, så de har spillet rigtig meget mod hinanden. Og han nævnte bare sådan, jeg havde aldrig rigtig hørt så meget om Madsen eller set hollandsk fodbold eller noget. Nej. Og han nævnte bare sådan, fordi Jakob han er målmand, eller var han i hvert fald, da han stod i Fredericia og sådan noget, at ham her, han kunne sparke rigtig, rigtig godt. Han havde lavet et hattrick på Jakob på frispark. Så han var sådan, hans sparketeknik er noget af det vildeste, han nogensinde er udsat for. Oh, shit. Okay. Og så tænkte jeg, okay, fair, lad os se. Jeg nævnte lige på podcasten, nævnte det ikke. Skåret 12 timer senere. Lidt uheldigt. Men, ja. Ja, det var i hvert fald fedt, og den har også fået skåret i weekenden. Men City satte bare lige tempoet op. Ja. Altså KDB og Foden, især den kamp, de to var ballers. Ja. Next level. Fuck, det der halvsakse hul, han laver på et tidspunkt. Hvor kommer så, flyvende. Ja. Det så så umenneskeligt ud. Ja. Hvordan han kom derop. Crazy. Ja. Også fordi jeg fattede slet ikke, hvad der foregik. Det var selvfølgelig nede den anden, men man kunne godt se, der skete et eller andet. Hvad er hans fod? Ja, det var helt sindssygt. Men ellers... Nemt at kontrollere det. Ja. Fuldstændig. Der er ikke så meget at sige. Ikke meget komme efter. Yeah. Nej. Sådan er det jo. Det var men hvorfor fanden spillede Cornelius også? Hans indhop var... Nej. Ja. Ja. Ja, men det er ikke engang værd at snakke om, tror jeg. Nej, det var pinligt. Ja, nu er jeg jo ikke inde i alt det her FCK og sådan noget. Men bare sådan Superliga-kampen, Champions League-kampen. Ikke et sekund til Rooney. Jeg skulle faktisk lige til nævne, det kom jeg til at tænke på, at jeg har forleden ikke engang på dagen, men jeg var sådan, hvor fanden er han egentlig henne? Ja. Jamen, jeg undrede mig virkelig også under kampen. Okay, så kommer Oscar Højlund ind, så kommer Cornelius ind, og så... Der er bare ikke lige nogen Rooney Badaggi, eller... Ja, deres bedste spiller nærmest, altså for fanden. I hvert fald mest exciting for fremtiden i forhold til salg. Men jeg synes bare sådan, de kampe, man jo så i gruppespillet, hvor han jo i den alder kan sådan holde sig så korm i sammen med sådan United og så videre, og bare banke dem ind. Hvor fanden spiller han så ikke i den kamp? Der må være et eller andet. Altså umuligt, han er ringere end fucking tidligere Viborg-kandspiller. Altså. Hmm. Ah, respect at Churi. Ej, jeg synes simpelthen ikke, der er noget over de der. Elianusri og ham der Adi Bushi og alt dem der. Altså, der er ikke noget over nogen af dem der. Okay, fair. De er lort. Ej, at Churi, jeg tror bare, det er fordi, han har noget flere år. Så. Jeg kan godt lide ham. Han er top assist i Superliga. Ja, han er stivbenet flere. Altså. Okay. Jeg har aldrig set nogen med stivbenet og prøver at have flere på samme tid. Jeg synes jo, Rooney har noget mere i sig. Okay. Det har han også, men jeg kan nemlig også godt lide Rooney, fordi han, som du siger, har lidt, ja, sådan, han har balls over sig. Han bliver sgu skræmt af sådan en modstander, ja. Jeg tænker også, han kunne levere et eller andet show. Ja, åbenbart ikke. Så det tror jeg ikke, han kunne, for at være helt ærlig. Det tror jeg ikke, der var nogen, der kunne. Mod City? Ej, okay, men... Jeg tror, han ville levere et bedre show. Ja, jeg ikke har, det kunne jeg have livet. Gjort. Altså, det var da et forfærdeligt indhop. Ja. Men ja, det må vi se, det tager nok til Manchester. Og jeg havde jo håbet... Altså selvfølgelig jeg håber, at de tager til Manchester. Ja, men mere, jeg havde håbet, at de ville gøre det tæt, i forhold til, så det er en fed oplevelse at være over at se den. Men samtidig, så kunne man have lavet watch-along, hvis der var noget spænding i returkampen. Ja. Det har jeg ikke noget behov for. Det ikke, nej. Nej, det... Vi må vente næste runde nok. Jeg tror, det er der, vi for alvor laver vores return. Ja. Så må vi se, hvem skulle møde der. Ja. Anyways. Real får lige en 1-0. Stille og roligt mod Leipzig. Fucking vanvittigt mål. Ja. Brahim Diaz laver noget, ikke nærmest kun Messi vil kunne gøre. Hold da kæft et mål. Så fair play. Ja. Brahim Diaz. Det er ikke fordi, den karriere på papiret har jo lydet fint indtil videre. Med de klubber, han har været i. Mm. Men
han har ikke rigtig leveret noget, hvor man tænkte, åh, oh, wow. Men det der, det var wow. Det var fair, så, ja. Så, ja, så fair nok. Enum, han har så været i City, ikke også? Nej, altså, er det ham? Det er ham fra Milan. Det mener jeg altså. Han er 24? Ja, har han ikke både været i Real, City og Milan? Jo, det kan jeg også. Ja, så et solidt CV, uden at have sådan noget at bakke det op med ellers. Men det mål er, det var damn. Ja. Det er rigtigt, det er rigtigt. Fair play. Fair play til Lazio også, men den havde vi jo set komme nogen også. Upamecano, han er altså også lige in the mud at the moment. Ja, to røde kort nu på to kampe. Sejler rundt, det er, lidt, det er vanvittigt. Hvordan kan du få rødt kort back-to-back? Ja, det er altså lidt crazy. Det, altså, der er en, der sejler mere end ham lige nu, og det er Phillips. Men de konkurrerer. Ja, det gør de. De konkurrerer. Ja, han er simpelthen også absurd at ringe. Det, ham, der ikke er ringet, det er Mbops. Ja, Kylian. Ja. Det var ikke, det var en lortekamp for sit liv. Ja. Der var ikke sådan super meget over, jeg så det sådan, mens jeg var nede og træne, det fordi jeg var sådan, det var meget sådan basalt. Det var virkelig bare ikke godt. Jeg nyder bare ikke at se PSG. Nej. Jeg kan virkelig bare ikke lide dem. Men så det gør det heller ikke nemt. Jeg synes, det er sygt mange NPC-spillere. Ja. Jeg kan bare virkelig godt lide Sociedad. Altså det er derfor, jeg så den. Yeah. Who the fuck is Vitinha Ruiz? Sådan nogle der. Altså sådan, get the fuck out of. De spoiler dem bare. Ja. Ja, præcis. Altså sådan, jeg tror stadig ham der Emery, det er Emery's søn. Han er sej, Emery. Åh, oh, han er en fucking baller. Han skulle være rimelig for at være en baller. Det er han også, det er han også. Hvem fuck er Barcola lige pludselig? Han scorede. Ja. Der var jo stor hype om ham i sommer. Altså, der var jo snak om Chelsea var ude efter ham og alt muligt. Så valgte han at tage til PSG. Ja, nå okay, fair. Og så, nej, lige en anden ting, jeg blev nødt til at snakke om, ikke? Og sådan, det skete også. Der er det der klip, der er totalt, som altid bliver taget op med Santi Cazorla i Arsenal, når de skifter ben på hjørnet, så uha, det er mega sejt, ikke? Ja. Sådan, hvis man ikke kan, altså sådan, hvis du har nogen, der er bedre til at sparke en hjørnespark med deres stærke fod, så tag dem. Fordi der var fandme nogle af de hjørnespark, der blev lidt, hvor jeg tænker sådan, brother, du vil gerne flexe, at du kan med begge mine fanden, men når du gør det med højre ben, så er det ikke godt spark. Så, nej. Altså sådan, ja. Yeah. I see it. Jeg forstår ikke den der, hvorfor han skal tage, altså umuligt, at de ikke har en bedre højre benskytte til at sparke hjørnespark bedre ham. Men, Nej, det var ikke kønt i hvert fald. Nej. Men de fik sejren 2-0. Det gør. Og har nok sikret sig det arrangement. Jeg faktisk troede, de ville få svært ved. Men Sociedad er også fattet lidt i kadence for deres efterår. Ja. Det er de. Og ellers faktisk ikke sådan super meget Europa League eller Conference League, sådan, der er værd at snakke om. Nej, det kommer senere. Det gør det. Ja, Premier League, det kommer nu. Mm. Fordi vi skal ind og snakke om de kampe, der er spillet. Ja. Hvor vi har godt med lørdagskampe. Vi har en enkelt mandagskamp også, og så en lille bitte smule søndag. Så lad os ellers bare komme ind, og lad os få kigget på det. Yes. Og jeg tror, Matt han kommer til at nyde den her segment rigtig, rigtig meget. Fordi han har faktisk formået. Han har kukket. Han har også kukket mad, så man ikke har varmet, hvilket er lidt crazy. Jeg kan ikke nå at varme maden, okay? Damn. Så, gør der en. Men ja, jeg har kukket. Det har du faktisk. Det er fuldstændig rigtigt. Yes. Jeg har været fuldstændig sindssygt. Og så alligevel, der har været nogle udfald, jeg ikke lige har fået. Men jeg tager det stadig. Hvor skal vi starte? Vi skal starte øverst. Hvorfor kigger du sådan der? Nå, hvornår fanden du udlignede Everton? Det gjorde I da. Det ved jeg ikke. Altså, jeg så ikke kampen, men jeg gik ind på den på Viaplay, der i sidste minut, der stod der 1-1. What? Nå, jeg slukkede efter sådan en 70 eller sådan noget, der Pallas har scoret. Nå, de udlignede. Nice. Det mistede jeg point på. Anyways. Nå, jamen, vi starter med den tidlige lørdagskamp. Yes. Hvor at Brentford, de fik besøg af Liverpool. Så Klopp og Tony, de lige kunne møsse lidt. Mm-hmm. Og det var peak comedy for at se det lige ud. Forsvarsspillet den her kamp var next level. Og Darwin Nunez er nærmest en, der skal på cheflisten. Fuck, mand. Fordi hvorfor han tipper? Jamen, det er så unødvendigt. Det er så unødvendigt. Det er det fedeste, og så laver han bare det koldeste tip, og man sidder bare og tænker, fair nok. Ja. Men det er så dumt. Altså, det er så dumt. Ja. Altså, når alle ting, han kunne gøre, der er så det. Jeg skal Nunez. Men altså, det forsvar, Brentford leverer i den kamp, jeg har set seriebold her bedre end det. Ja, det var altså, det var absurd. Ja, det var ret komisk. Det var bare alt timing, der bare glippede i det hele. Ja. Ja. Så Liverpool, de var heldige på den front. Fik de små marginaler med sig. Fik skruet på deres chancer. Fik Salah tilbage. Ja. Men, jeg tror, det Liverpool tager mest med for kampen, er skadeslisten. Altså, blev udvidet en god del. Ja. Alisson spillede ikke med noget hamstring. Mm. Og så tilføjer man altså lige en Xhota, som skulle være ret slem. Ja. Du tilføjer en Curtis Jones. Og Salah kommer tilbage, men er vist også blevet skadet igen. I hvert fald nok til, at jeg skulle spille mod Luton her i midtugen. Og så Darwin gik ud i pausen. Ja, den var jeg også. Så man ved, der ved man så ikke så meget i forhold til, hvor han står henne. Nej. Så det er jeg lidt spændt på. Men ja, det er lidt kritisk for det her Liverpool-hold, som ikke har verdens største bredde, har haft nogle problemer med skade. De har også allerede trendet ude.
og så får man lidt tilføjet noget mere oven. Du lige har haft Salah væk i en måned til AFCON, plus skade oven i, altså sådan i løbet. Og så får du bare alt det her oveni. Det er ikke heldigt, men de har alligevel været gode til at overkomme de skavanker, der har været, ja. Og stadigvæk grindet resultater hjem, og fører, trods alt stadigvæk Premier League. Det er rigtigt. Så, ja, en chique 3-1 til Liverpool. Nej, 4-1, sorry, 4-1. Jeg havde 3-1. Jeg var lidt pissed over, de scorede det sidste. Ja, ja. Jeg havde 2-0 Liverpool. Jeg havde 2-1 Liverpool, så. Ja. Næste kamp, så har vi en masse klokken 16 kampe. Ja. Og vi starter med den kamp, vi også så inde på Old Irish. Mm. Det var Burnley, der fik besøg af Arsenal. Jeg vil ikke sige pænt besøg, for de gjorde, hvad de gjorde mod West Ham, og gennemsmadrede dem fuldstændig. Ja, lige præcis. Arsenal, der ligger og snitter 4,2 i 2024 lige nu. Det er crazy. De sidste tre kampe indkasserede 2 skud på mål. Altså over de sidste 5 kampe indkasserede en XG på sådan 1,6 eller sådan noget. Ja. Og hvor at det er gennemsnittet for et Premier League hold per kamp. Ja. Så Arsenal har fået styr på defensiven, og de offensive er begyndt at score mål. Ja. Og derfor så sker sådan noget som det her, når Burnley spiller så fucking pinligt fodbold. Ja, ja, det er rigtigt. Men jeg vil også sige, altså lige nu for Arsenal, der er der også bare, alle er bare steppet op. Ja, altså, sådan, det kan man der sige. Der er intet, der snakker i forhold til, nu ved jeg godt, han har heller ikke haft de vildeste udfordringer, men meget det basale, sådan, der er jo ingen, der snakker om Ramsdale lige nu, fordi Raja gør bare alt rigtigt, der han får sådan. Han griber alle indlæg og sætter det hurtigt i gang. Der er ikke nogen, der snakker om Kai Havertz. Går ud og laver det mål der, og tænker, hold da kæft. Ja, det man savner det ikke Jesus eller Zinchenko eller sådan noget. Overhovedet ikke, vil jeg at sige. Trossard er også inde og gøre sine ting. Ja. Og man får, altså sådan, det er også bare lækkert at have to kampe, der også lige op til Champions League knockout, hvor du efter 70 minutter kan pille Saka ud, fordi kampen er afgjort. Ja, også fordi, det er jo ikke fordi Arsenal spillede i et ret stort tempo. Nej. Burnley lavede bare så meget, det er så mange dumme ting, så Arsenal nærmest skulle gå sig igennem til en 5-0 sejr. Ja, så der spiller, der er blevet disrespektet så meget den her sæson, Martin Ødegaard. Altså han er så enormt god, og han er så vigtig for Han er fandme steppet op. Og jeg håber, han fortsætter. Jeg håber jo lidt, at vi rammer ind i noget. Jeg kan jo huske for 2-3 måneder siden, og det er stadig early days, så det er ikke fordi, jeg siger, at det er det, der er sket. Men jeg håber jo lidt, der er sket det, man sådan håbede var det mindste. Fordi vores problem var i efteråret, er, at vi spiller langsomt, vi spiller kedeligt, lavt tempo osv. Og jeg sagde i en video på et tidspunkt, at det eneste gode grundlag, der skulle være for det, det er simpelthen, at man kører det lidt omvendt, og tager det stille og roligt og kontrollerer det i efteråret, og så bygger det her tempo op mod foråret. Mm. Og jeg håber jo lidt, det er det, vi ser nu. Men det er stadig early days, det er mod West Ham, mod Burnley. Det ser i hvert fald godt ud. Ja, men det ser rigtig godt ud. Og det, altså, vi er nået et punkt nu, hvor jeg igen, efter et godt stykke tid, vil jeg sige, har haft mange kampe, hvor det har været lidt kedeligt i Arsenal. Hvor virkelig har haft det sjovt med at se dem nu. Der er mere firepower over det nu. Ja. Og så vil jeg give et kæmpe skud til Mikel Arteta. Jeg synes, han har fejlet på et stort punkt, og han har rettet skuden fuldstændig rundt ved at gøre noget. Mm. Der, i sig selv, hvis du tænkte over det, egentlig er ret oplagt. Men jeg tror også, at som Kevin Tierney og andre sådan tænker, hvorfor fuck gør du det først nu? Fulham, West Ham, det her med at bruge Jakob Kivior som inverted, så han ligger på sekseren, fordi han er venstreback, og det er det, Zinchenko gør, så han erstatter ham ind, spiller midtbane, har bare slet ikke fungeret. Så tænker vi, lad os lige prøve noget, lad os prøve at lægge Ben White ind, og så har vi Gabriel, som nærmest sådan ligger i midten og sådan noget, hernede, og så Kivior kan få lov at spille venstre centerback. Ja. Og så rykker vi bare rundt, så Ben White spiller midtbane i stedet for. Og det har bare revolutioneret alt. Ja. Saka laver mål, Ødegaard laver mål og assist, Martinelli begynder at cook. Jeg ved ikke, om det er tilfældigt, men lige nu, det spiller bare så meget bedre. Netop fordi Ben White i Leeds, i Brighton, spillede 6'er til tider. Ja. Så det er godt at se, at der ligesom bliver taget en chance, fordi det er det jo. FDM broke, don't fix it, og Ben White har været god på højre bak. Men det har bare kostet andre steder, fordi du kan ikke stole på Zinchenko, fordi han er altid skadet. Og Kivior, ikke den bedste inde på midtbanen, desværre. Så fair play, der bliver testet ting af. Nu gør vi det, og det virker sygt godt. Ja. Så credit til Arsenal og til Arteta, der vinder 5-0. Altså, ja, men altså bare det der Premier League udebane, lige vinde 6-0 og 5-0, det skal man ikke tage for givet. Det er sygt fedt. Det er dejligt at se, og forhåbentlig kan vi bygge videre på den form. Jeg ved, du er tilfreds med 5-0. Ja, fordi det var det, jeg sagde. Så jeg fik jo gode 9 point. Ja, jeg havde 4-1. Jeg havde 3-0. Så har vi Fulham, der tog i modstand Villa. Yes. Hvor der var bare humør for days. Og i sidste ende, så var der en Aston Villa sejr med Watkins, der bare kukker stadig. Han banker bare ind, når han får chancen. Ja. Ja, lidt overrasket. Var det andet mål, hvor han bare lige pludselig var fri i midten?
eller sådan, yeah, får bare en fri bold. Ja, lidt ligesom vores første mål, vi ikke kan sætte. True. Der. Lige pludselig var meget fri. Ja, og det der så skete, sådan, vi lader de ikke lige så stærkt på hjemmebane, men nu begynder de så at bygge på udebane, og hvis de vil kæmpe med, ja, nu ser vi Champions League, det kan potentielt være en femteplads, så er der også nogle resultater her, der lige skal grindes igennem. Ja. Yeah. And Watkins back on track. Det skal jeg love for. Mm. Nogen, der er ikke helt back endnu, det er Newcastle. Og jeg vil lige nævne, at jeg sagde 2-1 Villa, så 9 point igen, ikke? Oh, wow. Ja, okay. Ja. Så havde jeg 1-1. Ja, 2-2. Faktisk ikke. Men hvis du har haft 2-2 i den næste, så har du fået 9 point. Ja, det havde Mearns, ved jeg. Random. Ja, så det skal han have. Fair. Mm. Sygt. Jeg havde 2 til det indhold, 0 til det andet. Jeg havde Newcastle, fordi de skulle jo slå det her Bournemouth-hold. Ja, selvfølgelig kunne det. Jeg havde 1-0 Newcastle. Jeg havde 2 Newcastle. Men det kunne de bare ikke. Nej, og når der heller ikke kan noget, det er Matt, han kan i hvert fald ikke cook med sine predictions. Nej, han så langt i mig, brother. Men ja, alle, den er det. Af alle mål, han skal have, så er det fucking det der mål. Altså. Han er bare en ja, chef. Det tæller ikke, det mål. Okay. Det skal bare, han skal score normalt mål, før det tæller. Okay. Doesn't count in my book. Det lyder bare som alt for Twitter lige nu. Ja, ja. Ej, det er lidt for roligt. Jeg ved, de har også mange skader i Newcastle, men det er bare sådan, hvis de virkelig vil op og tage seriøst og sådan noget, de her kamp, de skal vindes. Præcis. Men færre blad til Bournemouth. Altså, de ligger så ikke fladt ned. Det nej, men de er så lang tid siden, de kan vundet en kamp med Bournemouth. Ja, men hvis du ikke kan vinde, så skal du bare undgå at tabe. Og det, Newcastle er et svært sted at tage hen. Det er ikke. Så forhåbentlig kan de bygge på, og så Solanke bygger trods alt på den form, han er i gang med. Yes. Ja. Og jeg ved ikke, om Forest, de har en form. West Ham har i hvert fald en lille form dyk, fordi der har været meget rygter med David Moyes lige nu. Ja. Om han skal ud, jeg kan stille spørgsmål videre. Er det noget, West Ham burde overveje? Jeg vil sige en ting. Der har fået mig til at overveje, om han skal snige ind på cheflisten, Moyes. Hans pressekonference efterfølgende. Ja, det han siger, er det så fedt. Okay, det er cold as fuck. Ja. Jeg kan ikke huske helt præcis, hvordan han siger det, men han siger det bare så smooth, det der med, at det kan være, at der er West Ham fans, der gerne vil have andre end, eller et eller andet sådan lignende. Ja. Men det eneste, der vinder noget her, eller sådan noget, det har været mig. Han siger sådan i hvert fald, at måske er der andre coaches, der gør dem mere excited, West Ham fansene. Men ham, der sidder her, det er ham, der vinder mest. Mm. Ja. Og det er jo rigtigt, at han vandt den Conference League. Nej, bare så prøv at høre, Conference League ligger alligevel, hvad er det, 7-8? Jeg tror, de er 8 eller 9. Og de altså, er stadig med i kampen om at få endnu et trofæ. Ja. Eller hvad hedder det, Europa League? Europa League. De har lige haft Kudus ude en hel måned. Paqueta, han er skadet. Mm, jeg synes, at se et Moyes out, jeg synes, det giver lidt en idé om, at West Ham fans er meget forkælet. Det er meget respektivt. Og har ikke værdsat, hvad han har givet klubben de sidste par år. Ja, nemlig. Så, enig. Ja, men bevares, der er formdyk, der er krise lige nu. Det ser ikke godt ud. Men det kan være ting, der trods alt kan vende sig. Ja. Rigtig. Synes i hvert fald, man skal ikke ud og fyre ham lige nu. Og det hjælper jo heller ikke noget, når du har en fucking dumbass Calvin Phillips. Som bare, altså, man kan sige, det er ham, der købte ham. Det kan man selvfølgelig sige, ja. Og han bliver med at bruge ham. Han kommer ind og gør det dårligt, gang på gang på gang. Ja, nu slipper han for at bruge ham i noget tid. Jeg tror ikke, det var 2 gule, så det tænkte jeg, at købe en kamp. Ja, det var 2 gule. Ja. Men begge gule kort er jo bare så unødvendige for ham. Han tænker ikke fodbold, føler jeg. Nej. Ja. Altså, han forstår ikke rigtigt, hvad der foregår. Jeg tror bare, han er dum. Ja. Han virker bare til at være dum. Ja. Så ja, det er ikke så godt. Nu, altså, og det er også måske helt unødvendigt at call ham ud, ikke? Men fuck, hvor exposed det er også bare Southgate der. Ja, altså sådan helt sindssygt. Hvis han rammer EM-truppen nu, der er jo et eller andet helt galt. Og det værste er, hvis han ikke havde gjort det der, så havde han ramt EM-truppen. Hvis han ikke var blevet udlejet til West Ham. Ja, tror jeg, han bare lagt det City og chillet. Ja, 100% enig. Uden tvivl. Så, men jeg vil gerne lige big up til my man Hudson-Odoi. Mm. Der er form lige pludselig. 3 mål på 3 kampe nu, det gør altså. Det og lige lidt point også for den sags skyld til Forest, som de nok også godt kunne bruge. Lige præcis. Nu var jo de her røget lidt ned i den her nedrykningskamp igen. Men ja. Vigtigt for dem at få Winnie i gang, altså, selvfølgelig. Ja. Også det. Han bliver livsvigtig, hvis de skal overleve. Ja, enig. Jeg sagde jo faktisk 3-0 Nottingham Forest, og jeg troede faktisk, at West Ham så ville fyre Moyes. Men det er de jo så ikke gjort. Nej. Så. Ja. Men den endte vel også kun 2-0. Så. Det er rigtigt. Det kan være det sidste mål, men det der faktisk lige. Det er faktisk det, der gør, at de holder ham stadig. Ja. Ja. Ellers, nogen, der nok holder på deres træner noget tid, det er faktisk de 2 næste hold. Mm. Det er både Tottenham, og det er især Wolverhampton, som færdiggør the double, eller fuldender the double, mod Tottenham. Begge 2-1. Så sygt. Og Gary O'Neill, hold da op, sikke en træner. Mm-hmm. Ja. Sygt populær i Bournemouth, og så tager han til Wolves, og får bare det her hold til at fungere. Ja. Altså for profiler, eller for middelmådespillere, nærmest på papiret, til at blive profiler. Ja. Ait Nouri
er jo, han giver totalt sådan Cucurella-vibes for Brighton. Ja. og så har du Cunha, som nu er skadet, og så får du bare de andre profiler stadig til at steppe op. Yes. Ja, Neto's assist. Ja, ja. Altså. Bro, det skal jeg tro, at der er Gary Bale. Eller ja, det der, det er lidt crazy. Han er så god. Ja. Og så hvem, er det Joao Gomez, der laver to mål? Ja. Ja. Who? ja, ja, enig. Men det er jo bare fantastisk trænearbejde, så det må du bare give credit for. Ja. Og overvej at prædike dem til at rykke med. Hvad? Har du Wolves? Jeg ændrer den til mig. Jeg skulle lige... Okay. Har du gjort det? Ja. Yeah. For jeg skulle sige, jeg har ikke Wolves. Ja, jeg havde dem til at rykke noget. Det var sgu da ikke så godt. Nej. Det var men var det ikke, fordi det var det der med, de fyrede... Der var et eller andet, jeg i starten. Var det Postikokkel, det hedder, eller sådan noget? Ja. Nej, ikke Postikokkel. Det var Lopetegi. Ja, det var sådan lige op til sæsonen, så tænkte jeg bare, der er kaos og krise og alt muligt. Så altså, teknisk set tæller den, ikke? Nej, det er fair nok. Overhovedet ikke. Fair nok. Men jo, han er fucking nice træner, og sådan, ja, det fungerer bare for mig, at han slår Tottenham to gange, det klager jeg jo over. Ja. Yeah. Men lidt skidt af Tottenham. Det, ja, det er det. Ja, det, det er sådan en kamp, hvor det gav vibes af, at de har vundet så mange kampe til sidst, at det er sådan noget, der vil ske igen. Ja. Men så sker det bare ikke. Mm. Well, og så er der bare lige, så er der lidt stille lige pludselig. Sådan, nå, hvad så nu? Og det er så det, de skal ud at vise. Fordi nu begynder de også at få det spillere tilbage. Madison skal lige i gang igen. Ja. Så. Men jeg har da sådan, altså hvad jeg ser på Twitter fra Tottenham fans, så er de meget sådan, de har brug for at se nogle nye vinkler i forhold til hvordan nu navnet udtales. Fordi at de føler, at det er meget det samme, der kommer fra ham. Ja. Og hvis det så ikke fungerer, så er det bare too bad. Ja. Ja, hvis I sådan en kamp er mist bedst begge bak for et hold, der kører så meget på deres baks, svære arbejdsbetingelser. Ja, ja, selvfølgelig. Også når Wolves spiller på den måde, de gør. Men man er stadigvæk på hjemmebane, og der er bare et stort skridt ned fra Udogi og Porto til Emerson og Penn Davies. Mm. Ja. Men det er jo så, hvad det er. Så de må lige se, om de ikke kan være fedt for fight igen, for ellers så kunne de godt gå lidt en svær tid møde. Nu hvor de har fået alle tilbage, og så mister de to nye. Men det er nok bare story of this Premier League season. Rigtig. Det er det. Der er bare ikke nogen, der bare kan stille fuldt ud fresh up. Nej. Undtagen de City lige nu. Damn. Det er true. Og apropos City, ja. De havde match of the week, hvor de mødte Chelsea, og jeg var sådan, jeg var sikker, de blev kørt over. Ja. Matt var ikke sikker. Matt havde en anden prediction. Bro, jeg har kukket. Jeg sagde det. Jeg sagde det. Jeg gad godt se klippet tilbage i sidste uge. Hvad siger du? Jeg gad også, eller jeg kan også bare huske, da du siger det, jeg var sådan, I'll fucking take it, fordi jeg havde ingen tillidsforhold. Men I kan mod de store hold. Åbenbart. For some reason. Jeg forstår det ikke. Forstår det ikke. Og vi snakker, det kan godt være Martinelli, han har Trent's nummer. Sterling har Walker's nummer. Ja. Han ruller ham altid. Ja, ja, jeg ved ikke, hvad det er, fordi de har jo spillet over for hinanden i 10 år eller sådan noget. Ja. Så Sterling kender ham bare tydeligvis. Fordi jeg synes, det var sygt nemt at vide, at han trækker bare ind. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig gør han det. Skal han bruge venstre? Selvfølgelig ikke. Så altså, taktisk perfekt første halvleg for Chelsea. Ja. Det må man bare sige. Ja. Og anden halvleg, vel egentlig også taktisk fint nok. Altså, Haaland, selvfølgelig, hvis han scorer på nogle chancer, så ser Chelsea lidt dumme ud. Ja. Men du ved også, City, du kan ikke lukke dem helt ned i en hel kamp. Jo. Du kan jo ikke undgå, at de kommer til sådan en kæmpe mulighed der lige pludselig, og så er vi selvfølgelig heldet med os. Men ja, jeg synes egentlig også, at Poch, der viser han lidt for en gang skyld, det der, man sådan håber, han kan. Det der med at se, okay, vi har den her modstander her, nu stiller vi op sådan her, og vi gjorde det jo perfekt, og vi har jo, altså City har kæmpe chancer, men vi har jo også andre muligheder, end den vi scorer på. Jackson har jo en gigantisk en mod en, som man bare skal sparke ind, hvor han hvis bare sparker den i brystkassen på Ederson. Det forstår jeg ikke helt, hvad det er. Han er lidt en underlig type, men god assist. Ja, det var faktisk et rigtig, rigtig godt mål. Altså hurtig og god spilforståelse med Palmer, gør præcis det rigtige, ligger den på tværs med god fart, så Sterling kan nå den, og Sterling lige været bange for, at han fucker den op, men easy maven, sætter Walker fuldstændig på halen. Men han havde da også en tidligere, havde han ikke også, Sterling? Hvor han tager et dårligt touch eller et eller andet. Jo, det er rigtigt. Det var, han bliver spillet i dybden, og så nærmest sådan, han prøver at chip den op til sig selv. Han fortrød sådan sidste øjeblik. Ja. Der var jeg sådan lidt, nu stopper det. Jeg synes, at City, det var bare et par kloge afleveringer, og bum, så var, vi så var der kontra. Ja. Lige pludselig. Det er lidt ligesom, når Tottenham møder dem. Det var det præcis samme vibes, jeg fik. Ja, ja. Ja. At Tottenham, de er ofte en aflevering, så er Kulusevski fri, så ligger Sønder, og så kommer der en chance. Ja. Hver gang de møder City. Nå, præcis det samme her. Vi havde virkelig gode muligheder, hvor vi fanger dem. Ja. Og jeg ved ikke, om det er credit til jer, eller Citys mangel på respekt for jer. Det er jo det, jeg ikke helt forstår, fordi det går bare hurtigt. Det er svært med Guardiola at læse ham, fordi
pressekonferencen op til, sidder han jo big us fuldstændig op. Og man tænker bare, at det er sådan en klassisk Guardiola sådan taktik. Men så alligevel, så lignede det bare, ja, at de ikke, slet ikke havde regnet med, at de kom sådan ud til kampen. Så jeg var meget tilfreds. Og jeg vil sige, når mange Chelsea-fans, der har været efter Pochettino med sin udskiftning og sådan noget der, jeg kan også godt se... Sterling forstod jeg heller ikke helt. Nej, men det er også vildt nok, at han tager både Sterling og Palmer. Og så skal du være mudrig igen eller sådan noget. Så, ja. Altså, så du stadig havde farten. Men Nkunku var bare alene. Nkunku spillede ikke ligefrem nogen særlig gode kamp. Men han fik heller ikke hjælp til at spille en god kamp. Det gjorde han heller ikke. Det var ikke sådan, det var ikke lige sådan en kamp, hvor man måske føler, at han skulle ind, når man var foran trods alt. Men på den anden side, jeg kan også godt forsvare Pochettino i den forstand, at vi havde jo heller ikke mere gas in the tank. Nej. Vi var jo helt færdige. Det var jo tydeligt, at vi stod over for 20 minutters ren pres fra City. Så vi skulle bare have så mange folk ned i feltet. Mm. At vi så ikke har bedre end Chalobah og Kassadei at sætte ind. Det er selvfølgelig uheldigt, men på den anden side, jeg var sådan, at ja, men det var svært at undgå. Ja, man tager det positivt med for kampen, tænker jeg. Altså sådan en performance fra DCC. Ja. Svær at ud tilfreds med. Ja, han var virkelig god. Jeg vil sige, det var... At han ikke fik et all-time tweet af det crowd, det er faktisk skuffet over. Ja, det kunne han godt. Det skal sige, at han var sindssygt den kamp. Ja, det var han. Og jeg overvejede faktisk, at jeg skulle lave den. Nice. Jeg overvejede efter at skrive word for word, bare for bare, bare med Disa Sige i stedet for bare det her. Problemet er bare, at Disa Sige også har mange kampe, hvor han ikke viser det niveau. Yeah. Men jeg vil sige, klart om en man of the match, Disa Sige, han var så fucking god i den kamp, og havde fuldstændig styr på langt det meste. Igen, de kommer til store chancer, men kommer bare på tværs af så mange ting, og bare står rigtigt, holder hovedet koldt. Gusto spiller en god kamp, har du kunne fuldstændig i baglommen. Yeah. Gusto spiller en sindssyg kamp. Ja, han var fandme også dygtig. Så, Enzo også steppet lidt op her for tiden, synes jeg. Ja. Enig. Jeg synes ikke, Caicedo imponerer mig overhovedet. Kunne også godt være sendt i bad. Jeg synes også, Caicedo er meget heldig. Altså, det var decideret dumt. Men ved du hvad, nu vil jeg lige sige det ikke, fordi jeg synes, Caicedo har haft en god kamp for os, men han har alt... Klart mit største problem med Caicedo, det er, at han satte sig i alle... Ja. Alle sine taklinger satte sig Caicedo 100%. Han har fået så mange gule kort for os, og kunne have fået langt flere. Fordi han flyver bare i en takling, lige når han ikke rigtig tænker sig om inden. Og det tror jeg heller ikke rigtig. Hellere at få et gult kort, hvor du gør lidt ondt på modstanderen, end at valge Nicolas Jackson. Ja, det har du selvfølgelig ret i. Det kan man selvfølgelig sige, ja. Kan man sige. Så, men jo, jeg synes, der er mange spillere, der stepper op, og det var dejligt. Og prøv at høre, at vi tager 2 point fra City i den her sæson. Come on. Chelsea! Det havde jeg brug for. Okay, fair. Yeah, I needed it. De smider 4 point til at City over den sæson her. Det kan jeg sgu ikke klage over. Nej. Så jeg var godt tilfreds. Selvfølgelig var det fucking Rodri, altså. Ja, selvfølgelig. Da Rodri han scorer, jeg hamrer bare min hånd ned i sofaen. Jeg er bare sådan lidt. Det er så fucking... Det var nærmest samtidig, han scorer mod os sidst. Ja, præcis. Ja, det altså. Er altid Rodri. Men det er også måden, han rammer på, fordi selv hvis den ikke bliver rettet af, smasher han den der. Ja, præcis. Han er der bare. Jeg tror heller ikke, Petrovic har røget ud til den, hvis ikke... Nej, overhovedet ikke. No chance. Charlo bare havde rettet med sig. Ikke så meget at sige til det. Jeg vil faktisk være helt ærlig og sige en ting. Da Rodri udligner, går lige et par minutter, så slukker jeg faktisk kampen. Du var nervous. Jeg var sådan lidt, jeg kan ikke holde til at se det her. Jeg sad seriøst sådan her, nærmest hyperventileret. Ja. Jeg var sådan, det her point her, det kan gøre så meget. Og jeg har bare set den her historie før. Jeg kender City. Så får de lighed alle 3 point. Vi var også alle sikre på, City vinder på Old. Ja. Det gjorde det ikke. Så var Møns ikke tilfreds. Nej, det var... Møns blev lige pludselig meget stille. Ja, det gjorde altså, Møns han havde stået 20 minutter inden og sagt, åh, vi skal se årsdagen, og så skal vi drikke alt muligt. Ja. Og lige pludselig så kunne man bare se, at han sidder over hjørnet. Han var træt af det. Det jeg så godt have været med. Ej, jeg er også altid for evigt, at jeg er ked af, at jeg ikke var med til Champions League-finalen. Åh, ja, shit. Og se ham der. Der gik han også bare helt ned. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Men sådan er det. Men jeg, altså ikke den sidste år, vel? Nej. Altså Corona, hvor han drak det der vodka der for første gang. Jo, ja. Ja, det var ikke så godt. Åh, ja. Lige en hurtig ting vil jeg så også lige sige. Vi er heller ikke uheldige med straffesparket til allersidst. Det så jeg sjovt nok ikke live. Nå, med armen der? Ja. Næh. Jeg synes bare, det er bare for så tæt hold. Det er sjovt, at det er faktisk ikke engang så meget det. Det med det, han hiver Ruben Dias fuldstændig ned. Og det har jeg aldrig kigget på. Jeg kigger bare på armen, sådan, at den rammer, og så sådan, ja, okay. Jeg synes heller ikke, at der er armen på os, fordi den egentlig rammer Ruben Dias først, og så ind det på. Det så jeg ikke. Men Cowell har jo faktisk fat
Ruben Dias, og hiver ham ned. Og det er jo sådan en, der bliver dømt på midtbanen 10-10 gange. Ja, det er rigtigt nok. Det bliver ikke dømt, fordi det er straffesparket, og det er til sidste gang. Ja, så, Ruben Dias, han skulle nok bare være gået ned. Ja. Ligesom jeg går ned og pisser. Okay, nice. Nice. Nå, okay. Igen. Jeg kan jo lige sige match of the week, selvfølgelig 1-1. Jeg fik 18 point for den også. Det er flot, mand. Come on. Ja. Hvad fik du? Jeg havde 400 city, du havde? 3-1 city. Oh ja, okay. Nå. Endnu en uge, hvor jeg viser bonus. Det gør også det næste, fordi Sheffield United mod Brighton, der sagde 2-0 til Sheffield United. det er jo så, hvordan kan du predict alle de andre kampe? Altså den her. Men det var også sindssygt at få sådan hjerteblødens tidligere, og så få et rødt kort. Altså. Ja. Det er fandme dumt. Men Brighton, de smadrer dem. Sheffield United, de er fucking ass åbenbart. De er fucking elendige. De er jo 100% klar til at rykke ned allerede. Ja, og dejligt at se Mitoma være sådan lidt bare på sådan top nu igen. Jeg synes faktisk, han har dalet i løbet af sæsonen. Det har han virkelig. Man har ikke set så meget til ham. Men nok et af de største røde kort, jeg har set i meget lang tid. Ja, men det er kæmpe hjerneblødning. Ja. Men der er ikke så meget at sige andet end, at det var bare dominerende svært. Han hedder Dinkra. To baser igen, men han er så varm. Han hygger sig. Han hygger sig. Lige vundet Africa Cup of Nations, så kommer han bare tilbage. To baser, easy. Jamen han er maskin. Easy, elsker ham. Ved du, hvem der også er maskin, Cross? Hvem er en maskin, Matt? Det er Rasmus Højlund jo. Tydeligvis. Som der kan jeg også gætte på, at min prediction i hvert fald starter gården, hvis den ikke allerede er. Jeg havde et eller andet med sådan noget max 3 mål eller sådan noget siden til næste gang. Men altså, hvad er også det for en taktik at skyde ind på en spiller, og så bare kan rette den af på den der måde der? Det var ikke fair. Nå, United vinder, og Luton 2-1. Mm-hmm. Jeg sagde 3-2 til United. Jeg er faktisk ikke... Hvis jeg har sagt, det kan jeg ikke se. Nå, fair. Jeg sagde 2-1 United. Ja, starter jo egentlig ud med... Ja, gjorde. Nå, okay, fair. Okay. Starter ud med en kæmpe fejl af Luton. Ja, så gider man heller ikke overleve. Nej. Som gør Rasmus Højlund selvfølgelig banker den. Og stadig godt eksekveret. Ja, fordi Garnaccio og Bruno, de kan jo ikke. Nej, de kan ikke finde ud af. Jeg skulle lige til at sige, nemlig Garnaccio senere i programmet kunne ikke finde ud af at komme rundt om keeper. Og så selvfølgelig det andet mål, det er... jeg har aldrig set noget lignende. Men ærligt ikke, hvis... Jeg har sådan... Hvis det var hans første mål, så har alle sagt, det var heldigt. Men fordi han har scoret sådan 6 kampe i streg, så tror man, han godt kan rose ham for det, fordi han drejer kroppen med bolden. Ja. Altså, det var rigtig godt med. Ja. Det var bare en refleks. Det var bare en refleks. Get the fuck out of here. Okay. Det er en god refleks, jo. Ja, men det er jo stadig bare en refleks. Altså, det er jo ikke fordi, han har set bolden komme og være sådan, okay, nu vender jeg mig sådan her. Sådan ej, men det er jo angriber instinkt og skal nå at dreje kroppen på den måde. Det kunne jeg så gjort. Altså. Det vil jeg gerne se. Nu er vi lavet en video på det så. Okay. Ja, hvordan synes du sidst, da vi skulle genskabe mål, hvordan det gik? Jeg overvejede at tænke, der hvor vi gjorde det tilbage, hvor vi skulle rekreere mål, ikke? Hvorfor valgte vi ikke bare at sige sådan, okay, vi får 10 spark, hvad den, der kommer tættest på for point? Vi havde ikke fået nogen point. Nej, men den, der kommer tættest på os to. Du ved, så den, der havde lavet den sådan bedste ud. Ja. I stedet for at være sådan, vi skal have den. Vi skal gennemføre det. Jeg tror oprigtigt bare, det fordi, at for kontekst, sommeren 2014, Ramazan laver sådan et rimelig godt mål til VM. Vi tænker, det kan vi da godt genskabe. Jeg fatter ikke, hvad I tænker. Og for landet, han lavede sit mål til VM 2010, det kan vi godt genskabe. Det var i min periode, hvor jeg så rigtig meget Christian Lee. Og tænkte, det kan vi sgu godt gøre. Ja. 9 timer senere, det kunne vi sgu ikke. Men dig mest var god. Det er rigtigt. Nok om det. Ikke så meget at sige egentlig. Altså United, de er jo stabile. De er back on track. Ja. For pointen er nu. Ja. Morris, der lige får scoret lidt, hvor Onana igen ser lidt... Selv det shake ud. Ja, selv det shake ud. Men jeg synes godt, der også bare... Det igen må være en frustrerende kamp for United-fans, fordi for det første har Luton mere rigtig chancer til at score flere mål, men United har sagt med os... Ja, det er jo det var lidt som om, de ikke gad United. Ja. Altså sådan, ja. Lige på det sidste mål der... Fatter ikke, den kun ender 2-1, specielt efter det kun var efter kvarter, alle tre mål var... Ja, det er rigtigt. ...var scoret. Han stepper også lidt op, Onana, synes jeg trods alt alligevel, og de har også nogle chancer, specielt i første halvleg i Luton, hvor jeg sådan lidt, okay, den skal bare sparkes ind. True. Den der. Ja, true. De mangler lige slutproduktet. Ja. Men Maino og Casemiro, jeg kan godt lide den, du. Ja, nu begynder de at spille mere med sammen, og få en spilforståelse for hinanden, og... Ja. Bruno spiller jo også bare fast, det ved du. Så han kan hjælpe ud her, og Højlund laver mål. De har en startelver lige nu. Jeg ved godt, så igen Luke Shaw. Så de ser lidt med ud på den front, også fordi, hvad der sker med Malaysia. Jeg så en konspirationsteori om, at United har slået ihjel. Jeg skrev det ned i mine noter til den her uges podcast. Jeg har skrevet, hvor fuck er Malaysia? Ja, hvor er den brother hen? Jeg læste noget med, jeg så hans skadeshistorik, inden han tog til United. Og det var sådan, han var ude et par gange hister her med lidt småskader og missede en uge på grund af noget sygdom. Og så United er han bare totalt forsvundet fra jordens overflade.
Jamen, altså, det. Hvad end der er sket med ham, det er jo, brother, han har fået sat ben over eller sådan. Jeg tror også, de har slået ham ihjel. Altså bare dækker over det. Ja, fam. Det er i hvert fald lidt underligt. Men United, de bygger på. Ja. Og top 4. Ser meget. Det ser muligt ud. Det ser vi inden for 6 point eller sådan noget. Ja. Mm. Og Højlund selvfølgelig er rekordmager. Det er han, ja. Den yngste til at score, hvad, 6 gange i streg. Ja. Må jeg godt lige være lidt negativ omkring noget? Kom med det. Rashford. Fuck, han irriterer mig. Og presset. Ja. Ja, det irriterer mig så sygt meget, at du faktisk lige skal kæmpe for en sejr der til sidst, og så at Barkley kan få lov til at gå rundt om dig. Ja. Altså sådan nogle lille ting der. Altså han er bare ikke, han skal bare ikke være manden for dem. Det skal han simpelthen ikke. Han giver lidt en Kjetia vibe, hvis det pres der. Ja, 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 jeg bryder mig heller ikke om det. Han skal fuck af. Det skal han. Ja. Men ellers, de nærmer sig noget, der begynder at se godt ud. De får pointene. Spillet bliver bedre. Ja. Og hvis Calvin Phillips er på et fly til EM, og jeg ved ikke, han kun er 18, men mig nu ikke er, så fatter jeg ikke noget. Det gør han. Den mand burde gå direkte ind på det landshold. Ja. Han er så fucking clear af Henderson. Ja. Og især Calvin Phillips. Yep. Ja. Hvordan han ligner jo en på 27, når han render rundt derinde. Hans touch. Shit, mand. Han er 18. Rigtigt. Det er fucking især. Men nu har United lige full aim, og så har lige FA Cup, og så skal vi møde sig på ATR. Og det... Den glæder mig faktisk til. Det bliver det store test. Det bliver den helt, helt store test i hvert fald. Ja. Hvis Chelsea gør, så kan jeg United jo også. Præcis, det vil man mene jo. Ja. Ja. Det siger noget om, hvor shit I er. Okay. Ja, ja, true. Ja. Sidste kamp, ja. Everton, ja, den så jeg ikke. Det må jeg være lidt om. Nej. Jeg så en smule af den, og det så lidt dødt ud, og så scorede Palace ud af ingenting, og så sådan, okay, fair, sygt godt ud igen. Og så lukkede jeg igen, fordi der bare ikke rigtig sådan skete det store. Altså sådan, nu nævnte du også NPC for, var det PSG? Jeg følte fandme Everton. Fuck et NPC-hold. Du kigger bare rundt sådan Beto, for eksempel mod, var det City-kampen. Han var bare offside hele kampen. Altså han forstår ikke fodbold. Og sådan Calvert-Lewin, han er bare mærkelig. Ja, ja. Ja, jeg forstår ikke helt, Everton. Det gjorde jeg sgu ikke. Og jeg var lidt sådan, jeg havde lige en 1-0 der, hvor jeg håbede, de kunne vinde Everton, og så de får en 1-1 til sidst. Ja. Det har jeg ikke engang set. Jeg tror, de tabte 1-0. Men der kan man bare se. Under mig. Ja. Jeg kan i hvert fald fortælle, at jeg fik hele 42 point, 48 point, ja. Og hele runden ligger nummer 72 PSG. Det er også vildt. Altså sådan, jeg ikke ligger højere nu. Sindssygt. Det er jo fordi, du starter dårligt ud, sikkert. Ja, jamen, sikkert. Men jeg er foran dig, det er faktisk vigtigt. Ja, jeg har 21 point. Ligger 331. Og havde Everton vundet 1-0, havde jeg også været sådan i top 100. Men det går hurtigt. Damn. Og ind i skin til breaking, der må jeg desværre melde. Jeg skal afsted nu. Sygt. Ja, mega dårlig stil. Men til podcast nu, hvis vi skal have lidt insider information, så er det fordi, at Laura og jeg, vi skal ud og kigge på live. Så det kan være, det positive news til fremtiden. Jo. Hvem ved, på et langt løb. Naja. Se. Lad os nu se. Men det har været en fornøjelse at være en del af podcasten. Og tage sammen. Ja, okay. Jeg kan ikke gøre det mere, jeg får ondt i min arm. Nej, før. Men vi ses næste uge. Like, subscribe, medlemmer. Bang. I'm out. Ja. Sindssygt. Og også til næste uge, der er vores første video fra Malaga ud. Fuck sake. Jeg kommer ikke næste uge. Det skal lad os se, hvad status er til den tid. Det bliver fandme grineren. Men status er, Kraus, og vi skal predict kampe. Os to, som er de gode gamle dage. Come on now. Skal vi indtil det hele blev lort. Skal vi også predict... Champions League? Ja. Ja, og vi skal også predict Premier League i midtugen. Nå ja, der er to kampe. Fordi jeg har jo triple captain på Haaland, og han har bare valgt ikke at lave en fucking skid mod jer i første kamp. Ja. Så der er pres på ham i aften mod Brentford. Ja. Haaland, I believe. Nice. Men jeg håber faktisk, at Brentford de kan tage den. De har jo snydt City før. Ja. Tror alligevel bare ikke, det sker. Det kan jeg heller ikke forestille mig. Og ja, de skal jo, det var den kamp, der blev spillet ned i Malaga. Der to opgør. Ja. Hvor Foden han kunne give et hat-trick hjem. Ja. Må vi se, om de kan noget der. Jeg siger, at City vinder 4-1. Ja, over 4-0, men så siger jeg 3-0 City. Det møder Brentford, hjem. Så, men er den overhovedet inde på... Nej, den er ikke inde på appen. Nej. Nej, okay, fair nok. Madden siger 4-0 Luton. Og de skal ikke engang spille, så det er fandme dårligt på det. den har jeg altid. Brother, jeg har jo sæsonkort til det toilet der. Men der har aldrig grebet nøglen, når jeg kastede den. Nå. Næste, skal vi tage Premier League-kamp først? Bare løb på Luton i morgen. Vi gør det. Og så tager vi hele Premier League, og så tager vi Champions League til sidst. Okay, sygt nok. Vi gør det. Ja, mere sygt er det heller ikke, vil jeg sige. Vanvittigt. Vanvittigt det der, Jacob. Fuck for det, far. Liverpool hjemme mod Luton. Ja. De skal vinde. Det er lidt der, jeg står. Og de skal kukke løs. De skal smadre dem. Jeg siger 9-0 Liverpool.
Okay, jeg går en helt anden vej. Jeg siger 3-2 Liverpool. Det er jo ikke en helt anden vej. Ej, det er første, der er Liverpool sejr. Det er rigtigt. Bare ikke så overbevisende. Ah, jeg går med 9-0. Det er sygt. Jeg synes 9-0, den er god. Over, hvis den går hjem, så er du bare ikke få point. Og så får jeg ikke point. Get fucked, JK. Springer frem til fredag, hvor der faktisk er en enkelt kamp. Nej, det er der ikke. Det var jeres kamp, der er udsat. Ja, vi skulle spille mod Tottenham på fredag. Okay. Men det skal ikke alligevel. Den er sjov nok udsat på grund af Carabao Cup-finalen. Og så springer vi frem til lørdag, hvor den tidlige kamp er psych! Der er ikke nogen tidlig kamp. Wow, det er faktisk wow. Men der er så egentlig to sene kampe. Ej, Quinn. Liverpool er på PL-showet mod Luton. Det har jeg ikke set. Wait, what? Hvorfor fanden er City mod Brentford så ikke? City Brentford er ikke nok. Okay. Nå, men så skal jeg skrive 9-0. Så skal jeg skrive 3-2 Liverpool. Damn. Sygt nok. Vi springer frem til lørdag. Der er ikke nogen tidlig kamp for some reason. Men vi kører klokken 21 er der kamp. Ja, og 18.30. Og 18.30. Og så 16 kampe. Det er dumt. Men Villa hjemme, Forest. 3-1 Villa. 2-0 Villa. Så har vi Brighton. Mm-hmm. Får besøg af Everton. Nu holder Brighton jo ikke. Niel Mopar i derbyet. Ja, det er faktisk. Jeg skal da gøre det der. Fuldstændig korrekt. Jeg kan noget. Kan du noget på Villa og Forest? Nej. Heller ikke mig. Heller ikke mig. Jeg ved virkelig ikke, om jeg kan. Nå, hvad er din vibe omkring Brighton nu? Du ved, det er lidt med, men så får de lige en god sejr. Men du var kommenteret på det røde kort med Holgate? Altså, vi sagde bare, at det var sindssygt. Godt, okay. Så I nævnte det mindste, at han er fucking syg hoved. Ja, ja. Han er decideret sindssygt. Ja, det var en hjerneblødning. Og brokkes over for gult. Jamen, der vil jeg faktisk lige, så også tweet med det. Jeg vil gerne big up VAR. Det der var VAR, vi ja, ja. Lige går ind og siger. Det er også sygt, han giver gult til starten. Det forstår jeg selv ikke, nej. Men sådan er det. Ja, anyways. Brighton, kan de bygge videre på den her gode sejr? Ja, det eller kan Everton redde endnu et point hjem, som de gjorde mod Palace? Jeg skal altså lige se, hvornår fanden de har scoret mod Palace. Altså 84 minutter, scoret der. 84? Ja. Nå, okay, ja, det giver mening så. Onana. Ja. Du skal bare svare på et eller andet tidspunkt. Ja, men den er lidt tricky. Bare tager det god tid. Den er lidt tricky, JK. Det må du fucking svare nu. Okay, det var faktisk, fordi jeg skulle ind på PL-show-appen, før jeg kunne sige det. Sådan der, ind på PL-show-appen nu. Brighton vinder 4-0. Jeg siger 3-2 Brighton. Okay. Jeg føler, alle mine 3-2 predictions bruger altid på Brighton. Ja, og det går aldrig. Men de vandt 3-2 over City dengang, hvor du sagde det. Ja. Så derfor sidder det bare i hovedet på mig. Vi har opbrugt Almojon på det, der prediction. Ah, er det sådan, der? Shit. Ja. Nå, den næste kamp skal jeg nok ikke se. Det må jeg være ærlig at sige. Sygt nok. Det er måske et manager bounce, de vil håbe på. Ja. Det er i hvert fald Palace, der tager imod Burnley. Ja. Sig nu bare en prediction. Sig nu bare. Ikke det der, Kraus. Ikke så meget tid. Nu skal vi lige huske at respect the name. Oliver. Hvad hedder han? Glasner. Ja. Hentet ind tidligere Frankfurt og Wolfsburg træner og sådan noget. Mm. De kunne godt bruge manager bounce, og ja. Jeg tror lidt, du vil lave den der spil for Roy. Det er okay. den vibe der, men, ja, men problemet er, Palace, farvel, at Palace er skadesituation. Du ved aldrig, hvad den er. Jeg føler, at Oli spiller en kamp sådan ud. Ja. Spiller S en kamp sådan ud. Ja. Så hvem end der møder op til den kamp, er alt afgørende for dem. Ja. Fordi de har fandme været ringe, men de skal vinde lige meget hvad. Okay, jeg har skrevet en prediction. Du skrev 2-1 til Palace. Jeg skrev 1-1. Ej, det er tørt. Jeg skal jo 2-1 til Palace. Det er tørt. Det er overhovedet ikke tørt. Du prøver det mod Burnley. Det er det nemmeste at gøre nogensinde. Du er ret. Det er faktisk tørt. Crazy. No. United. Yes. Mod Fulham. Yes. Sidst der krævede det en sen Bruno Fernandes scoring. Ja. På Craven Cottage. Ja. Nu er det hjemme. Det er lørdag. Det er 16. Det er Old Trafford. Det er og det er en Højlund i vanvittig form. Det er det. Det kan man ikke gå mod. Nej. Eller kan man? Nej. Okay. Jeg siger 2-0 United. Jeg siger 3-1. Jeg stoler ikke helt nok på defensiven til at holde clean sheet. Det så men jeg stoler på my guy. Rasmus Højlund. Han scorer igen. Til at score her. Et. Jeg siger, at han scorer det ikke. I første halvleg. Og 4 i anden halvleg. Okay. United vinder 5-1. Okay. Okay. Ja, jeg nøjes med, at han scorer 1. Ja, og så vinder de 3-1. Okay, sygt nok. Bormer får besøg af City. Samme tidspunkt. Nej, nemmer, det er 18.30. Okay. Det er så 18.30 kampen. Det kan være fordel for dem i forhold til stemningen. Jeg tror, den er bedre 18.30. For så kommer lidt under the lights og alt sådan noget her. Ja. Jeg tror stadig, de får smæk. Det gør de nok højst sandsynligt, ja. De er ikke særlig god form, Bournemouth. Nej, jeg siger 3-0, siger de. Ja, jeg siger 3-1. Solanke får lige en bas. Han får lige en bas. Selvfølgelig gerne det. Og så er det match of the week-tid. Selv og dobbelt. Og det er Arsenal. Det er hjemme, og det er mod Newcastle. This is nice. Som jo ikke leverer, hvad de har gjort tidligere. Nope. Og har nogle skader. Yep. Og Arsenal, de kukker lige nu. Yep. Det må man give dem.
Det kan godt være, det primært har været udebane, men det er jo så også det, vi spiller. Hjemme mod Liverpool var det stadig straight forward. Mm. Vores defensiv lige nu er noget af det vildeste, jeg længe har set. Altså sådan, hvor solid vi bare er defensiv. Mm. Så jeg bliver nødt til at gå med clean sheet. Faktisk, det gør jeg sjældent. Oh. Selv med Newcastle. Ja, yeah, jeg går med en 2... Oh, det er match of the week. Går jeg ikke... Ja, jeg går med 2-0, Larsen. Fair. Jeg tror også, I vinder. Jeg tror ikke, det bliver særlig udfordrende. Jeg siger 3-1. Okay. Den næste, den er lidt spændende. Wolves, nu har det. Nu er der lidt pres på dem jo. Så de kan godt lide at tage den der underdog-rolle. Ja, det får de i hvert fald ikke mod. Og performe, og så levere en overraskelse. Ja. Nej, nu skal de nemlig møde Sheffield United. Ja, det er absolut dårligste hold i ligaen. Ja. Uden tvivl. Så den skal de bare vinde. Ja. Og det vil ikke undre mig, hvis de struggler. Nej, det vil være meget typisk Wolves. Ja. Den der klassisk, man ved ikke, om man har dem. Men jeg tror, de vinder. Jeg siger 2-0. De skal også vinde. Selvfølgelig skal de. Det kommer de også til. Ja, okay, jeg siger 3-1. Sådan. Og så har vi West Ham til sidst mod Brentford. Mandagskamp. West Ham, de skal vinde skuden, ja. Det er mandagskamp. Ja, og jeg, wow, og Wolves chef United er den eneste søndagskamp. Men det er så, fordi der er Carabao. Ja, præcis. Så jeg bliver nødt til, fordi jeg har ikke en eneste kryds, at skrive edit. Jeg tænker, en Tony Basse. Åh, der har jeg et kryds. Jeg har et kryds. Okay, godt. Okay. Ikke fordi man skal, bare roligt. Ja, men det er bare dumt, ikke at gøre det. Hvad siger du, edit? Jeg siger edit. Så siger jeg 2-1 Brentford. Okay. Men og edit er meget god. Ja. Og lad os blive i Prim, eller i England i hvert fald. Ja. Carabao-finalen. Yes. Tror du på... I kan gøre noget. Ikke rigtigt. Det gør jeg faktisk ikke rigtigt. Men på den anden side, så alligevel stepper vi bare op, som vi gør mod City. Så siger de, jamen for fanden, hvis vi kan gøre det mod Liverpool også. Altså, jeg synes, City er et mere frygtindgydende hold, end Liverpool er. Mm. Altså, hvis vi kan holde City fra målet i næsten hele kamp. Ja, det havde mange chancer, men stadigvæk. Så, altså, så synes jeg også godt, vi kan gøre det mod fucking City. Yeah. Eller Liverpool, undskyld. Også fordi, altså, nu har Liverpool... Jeg ved ikke, hvor de står på skadesfronten. Nej, men det er nemlig det. Vi må gå ud fra Shorts ikke spiller. Vi må gå ud fra Trent ikke spiller. Det tror jeg heller ikke. Curtis Jones spiller han måske... Det tror jeg heller ikke. Men jeg tror, der... Salah og... Jeg ved heller ikke med Alisson. Men Salah og Nunez tror jeg spiller. Jeg tror ikke, det er så slemt. Det tror du ikke. Nej. Men det er jo det, jeg håber lidt på, det er sådan det sagt på godt. En pæn måde. Men ja. Men Alisson tror jeg heller ikke på. Også fordi... Kjeller har han jordet os jo fucking sidste gang, vi mødte dem. Han er god, altså en reservekeeper, så det er... Ja, en fin reservekeeper. Selv hvis Alisson ikke står, så har de stadig en okay keeper. Ja, det synes jeg også. Men det ved jeg ikke. Jeg synes, det er svært at... Hvis er det for længe spilletid? Det gider jeg ikke. Men I spiller altid uafgjort, jo. Ja, det gør vi. Jamen, det gør vi indtil sidste kamp, hvor de smadrer os 4-1. Ja, det gik lidt galt. Og det er jo også den kamp, der faktisk gør mig lidt usikker nu. Ja. Før den kamp, tror jeg godt, vi kunne skabe et eller andet. Efter den kamp troede jeg ikke, vi ville skabe noget. Men så efter vi spiller 1 mod City, så tror jeg igen måske godt, vi kan skabe et eller andet. Men jeg ved det ikke. Lyder som Chelsea-fan med det her. Ja, det er virkelig. Det er det, jeg siger. Det er en kamp ad gangen. Så det kommer an på, efter hvilken kamp du spørger mig. Ja. Så er mit svar meget forskelligt. Og resultatet er det modsatte. Ja, lige præcis. Jeg tror, den ender 1-1. Og Liverpool vinder i straffe. Nej, det mener jeg, så møder jeg fucking ikke op næste uge. Jeg gider det ikke. Ikke igen. Tredje fucking kamp i streg. Kampfinale, vi taber på straffespark. Forhåbentlig, jeg gider det ikke. Men, jeg vil sige, jeg tror, det bliver en tæt kamp. Okay. Jeg håber, at Disa siger, at han kan levere endnu bedre. Det kommer nok til at være ham og Cowell igen, for jeg kan sige, at han er nok stadigvæk skadet, og det har egentlig ikke noget imod. Jeg synes, de gør det godt. Jeg siger dog, at Liverpool vinder 2-1 i ordinær. Okay. Så tager vi den Champions League-kamp. Yes. Vi starter med måske den fedeste kamp på programmet. Ja. Og det er Inter mod Atletico Madrid. Den kan, altså måske ud fra kvaliteten de to hold, måske ikke ud fra det taktiske oplæg, der kommer til kampen. Mm-hmm. Fordi det er nok to hold, der gerne vil holde returkampen åben. Yep. Atletico, der ikke vil tage chancer. Inter vil nok heller ikke tage for mange chancer, selvom de er på hjemmebane. Yep. Men jeg siger stadig, Inter vinder 2-0. Man må ikke glemme, at Atletico lige smadrede et eller andet hold i weekenden. Super. 5-0. Så vil jeg lige referere dig til, hvad Inter er i gang med lige nu. Det var Las Palmas. Okay, fair. Italien. Ja, fair. De har vundet alt. Ja. Altså, vi snakker 4-0, 4-2, 1-0, 1-0, 1-0, 3-0, 5-1, 2-1, 1-1, 2-0. Det her, og det er bare 2024. Ja, du har ret. De kukker faktisk virkelig. De smadrer også ligaen, og de er bare den next level godt hold. Ja.
True that. Det ændrer selvfølgelig lidt på tingene. Så siger jeg, hvad sagde du? Jeg siger 2-0 ændrer. Jeg siger 2-1 ændrer. Ja. PSV Dortmund. Så falder lige ud lidt. Ja, det gør det godt nok. Hold da kæft. PSV, de kunne gå på hjemmebane. Ja. Det ved, eller hvad, ikke på hjemmebane, i ligaen. Ja. Hvor de vel nærmest, altså sikkert stadigvæk har maksimum point. Hvis du tager 22, de vil da det med 3. Hvad giver det? 22, de vil det med 3. Eller gange med 3, sorry. 22 gange med 3, det er 66. Ja, de har 62 point i 22 kamp. Så, udmærket vil jeg sige. Fair play. Og de er på hjemmebane. Ja. PSV. Tror godt, de kan lave noget mod Dortmund. Det kunne de faktisk godt tage. Også fordi Dortmund imponerer mig ikke rigtigt. Sancho har ikke været... Åh, de har Sancho, ja, det er rigtigt. Ja, men det går sådan. De ligger under Stuttgart Ligaen. Og sådan lidt ligger op og ned. Ligger stadig Champions League. Ja. Jeg forventer også PSV, de kommer blæsende. Det tror jeg også, jeg godt det bliver de simpelthen nødt til. Ja. Vil gøre deres hjemmebane til et fort. Jeg siger 3-1 PSV. Jeg ligger mellem 2-1 til PSV eller 1-1. Så jeg vælger at sige 2-1 PSV. Okay. Så springer vi frem til onsdag, hvor vi har Porto, der tager imod Arsenal. Er rigtigt. Hvor jeg skal med Matt på stadion til min første Champions League knockout-kamp på stadion nogensinde. Ja. Det bliver sygt fedt. Jeg tror, det er min første. Jeg tror sgu ikke, jeg har set Champions League, der ikke har været gruppespil. Nej, det tror jeg ikke. Ja. Så det bliver en sygt fed oplevelse. Og så på udebanen da. Ja. Og skal opleve hele den her stemning, der forhåbentlig bliver hernede. Og forhåbentlig også en sejr. Yes. Nu så jeg lidt på Twitter om, at Taremi, han er... Hvis det ikke til rådighed til kampen, fik en skade i weekenden. Så de er uden deres angriber. Ja. De har en god målmand, men jeg tror ikke, det er nok. Nej. Jeg vil mene... de har også Pepe. Så de har lige Diogo Costa og Pepe, de der to nede i defensiven, der bare skal stå og rydde op. Ja. Men jeg sværger, hvis vi bliver mobbet af en 41-årig Pepe, så er der bare noget galt. Ja. Med vores friskhed, den form vi kommer med, vi kunne trods alt... udskiftet tidligt, og få Bukayo Saka sparet. Jeg kunne godt forestille mig, at Jorginho sådan her kunne få spilletid og sådan noget. Procent, ja. Jeg tror, vi vinder. Jeg siger 2-0. Ja, det tror jeg også. I er også i for god form lige nu, til at jeg tænker, der bliver nogen som helst shenanigans. Ja. Så jeg tror, I tager sådan en stille og rolig 1-0. Okay. Vi får sådan et tydeligt mål, og så bliver det kontrolleret derfra. Okay. Nå, den næste, nu sagde jeg rundtens kamp, jeg havde måske lige glemt, at de her to, de skulle møde hinanden. Ja. Napoli-Barca, den fedeste kamp, der har været i den her knockout. Og det er så fedt ved den her kamp, fordi det er bare historien af to sådan, hold, der ikke lige har haft en sæson, de håbede på. Sleeping Giants, kan man næsten kalde dem. Ja, præcis. Ja, nemlig to hold, hvor man forventningen har utrolig meget, altså du har utrolig høj forventning til dem begge to. Ja. Der sker bare ikke så meget. Nej. Det gør der sgu ikke. Nej. Jeg ved oprigtigt ikke, hvad jeg skal tro omkring nogen af holdene. Altså, nej. Fordi normalt vil jeg nok bare sige, okay, Napoli, de skal tage den her. Men de er bare heller ikke ret gode for. Nej, de er virkelig, virkelig, virkelig kuldkælderen. Hvor vi er ned 9. Ja. I Italien. Ja, præcis. De er ude af... Nej, men røg de egentlig ud af Coppa Italia? Ja, det gjorde de. Ja, det er rigtigt. De tabte 4-0 i Coppa Italia og åndedelsfinalen til Frosinone. Ja, det er rigtigt. Og Jobbe, han nærmer sig ikke noget, der ligner sådan... Nej, det er virkelig... startplads overhovedet. Ja. Kedelig historie. Ja, nu nævner vi ikke så meget i forhold til Lazio. Men jeg vil gerne give shout-out til Gustav Isaksen, når det kommer til danskere. Det er rigtigt. Der også scorer i weekenden. Scorer og shout-out til VK. Der også lavet assist. Der har leveret winner assist. Ja, vi må heller give lidt shout-out, hvor det er fortjent, fordi vi giver det til Højlund. Ja. Fordi det er Premier League, men det er Gustav Isaksen laver nu. Jeg fortjener et skulderklap. Det er fandme i orden. Ja, det er meget flot. Meget flot, han er. Så der. Vi kunne se det samme om Jobbe i sådan en kamp her mod Barca. Det kunne fandme være sygt fedt. Men jeg ved faktisk ikke, hvad jeg tror. Nej, jeg synes, det er sygt svært på det. Jeg går med 2-2. Forhåbentlig en fed kamp med masser af mål. Ja. Jeg tror Barca tager den. Jeg siger 2-1 Barca så. Jeg tror alligevel, Barca. De er i lidt bedre forfatning. Faktisk væsentligt bedre forfatning. Ja, men stadig de sådan, i det her Italien her, det kommer til at cook. Ja. Stemning. Okay. Hvad er det, hedder noget med Maradona? Er ikke, de andre navnet, gjorde det ikke det? Hvad for noget? Sagde jeg navnet? Til noget med... Jo, Stadio Diego Armando Maradona. Ikke så kreativt. Men fair nok. Dusted job. Og vi har også gjort vores job. Yes. For vi er done. Yes. Så shout-out til Matt. Han har ikke larmet så meget de sidste par minutter. Det er dejligt. Det er dejligt, ja. God ro. Dejlig ro, ja. Jeg kan noget. Og ja,
hvis I også synes relevant podcast, det kan noget. Så smid dig lidt like på den her episode. Giv os 5 stjerner på Spotify. Bliv medlem, hvis I har lyst til det. Koster 25 kroner op til 50. Yes. Og 69. Og 100 kroner. 100 kroner. Og ellers så er vi tilbage næste uge, hvor der forhåbentlig er sket lige så store ting som den her uge. Nu droppede den bare pip bomben. Så er der lidt pres på næste uge til at skal levere noget stort. Præcis. Og så forhåbentlig nogle fede Champions League kampe. Mm. Og måske en pokal til Chelsea. Jeg vil ikke sige nej tak. Det tænker jeg nok. Ja. Jeg vil heller ikke sige nej tak til jer, hvis I har lyst til at vende tilbage næste uge. Så med det, pas godt på selv. Tak i lige så meget. Peace.